Breve fra krigsskuepladsen. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Breve fra krigsskuepladsen. Fortælling af Karl Musmand fra Forfløjende pile. Emil Flensborgs forlag, 1887. Trykt hos Nielsen og Lyditje. Indlæst af Christoffer Hundsdal, lydbog.com, 2006. Da mine såler kun var et hul, blækhuset mit eneste bohave, anså jeg det for tidspunktet at se mig om efter en beskæftigelse. Krigen rasede i Sydeuropa, og da mine kreditorer flåede i mig hver en hedninge, meldte jeg mig som krigskorrespondent til det illustrerede blad Trompeten. Redaktøren modtog mig velvilligt, da mit brunkløse udseende gav håb om, at jeg ikke var forvent og kunne slå mig igennem med rimelige rejseomkostninger, slog han til. De kan naturligvis også tegne, spurgte han. Hvad behar, sagde jeg, for at vinde tid til at lave en lille løgn. De kan naturligvis tegne, gentog han. Nå, tegne. Tegne. Min broder har ligget et helt år ved Skagen og malet alle tosseaner, blindebærtler, haltesiner og døvedorter, der findes i hele fiskelejet. Og skulle jeg ikke kunne tegne? Ja, jeg spørger jo bare om det. Vær så artig, svarede jeg. Udemærket. Så rejser de i aften, sagde han. Ja, herr redaktør. Skulle jeg omkomme, beder jeg dem undskylde, at jeg ikke skriver mere. Han trykkede rørt min hånd og skjulte en tåre. Da jeg gik ned ad trappen, følte jeg mig lidt beklemt. Jeg havde aldrig kunnet tegne andet end profiler, uden nogensinde at være kommet til baghovedet. Og hvad specielt mit kendskab til krigsbilleder angik, indskrænkede det sig til at sætte skæg og næseklemmer på Niels Juel, Tordenskjold, Christian den 4. og andre helte, som tilfældigvis var faldet mig i hænderne på svovlstikæskerne. Men det med bruderen var dog sandt. Der var dog ingen tid til skrubler. Efter at have tilbragt et par timer med at pakke nogle flipper og en tandbørste ind, begav jeg mig til banegården. Ved Frederiksberg blussede jeg kampiver og lyst til eventyr. Ved Glostrup rendte mig mit barndomshjem i hu. Ved Hedehusene tænkte jeg på mine nedbøjede forældre. Og i Roskilde drev hjemveen mig tilbage til København. Jeg stod igen på banegården. Jeg følte et ukendt velvære ved atter ved at komme hjem og erindrede igen hvert hus og hvert træ. Alt var som da jeg havde forladt det. Jeg lukkede mig inde på mit værelse. I 8 dage turde jeg ikke våge mig ud. På den 9. dag listede jeg mig afsted for at købe de sidste aviser og 3 tyrkiske frimærker. Jeg udarbejdede en glødende korrespondance, puttede den i en konvolut, satte frimærkerne på og sneg mig om natten til at kaste den i redaktionens brevkasse. Om søndagen havde jeg den tilfredsstillelse at læse i Trompeten. Fra vores specielle korrespondent har vi modtaget følgende livfulde skildring af den nylig stedfundne kamp. Da vi marcherede ind imellem højene, lød der pludselig vilde krigsskrig rundt om os. Fjenderne myldrede op af jorden, sværene blinkede, kuglerne stumpe lyd, når de slog igennem hjernekasserne, blandede sig med de sårede stønnen og de alvorsfulde kommandoråb. Kampen rasede. Vores tropper kæmpede som løver. Endnu kun et øjeblik lyste dagens fakkel. Da slukkedes den pludselig. Den sidste glødende kant forsvandt under horisonten. Og som altid i disse sydlige lande, indtrådte natten med et slag. Men i den rasende kamp indsede man intet. Blodtørstigt dirrede klingen af begær efter ofre i de ophidsede kæmperes hånd. Og der påfulgte en scene så frygtelig, at min pen ikke formår at skildre den. Venner myrdede venner i det vilde kaos. Rædsomt lød skrig og vonden i natten, der tættere og tættere sænkede sit slør. Snart var luften som beg. Alt omsluttedes af et tykt, uigennemtrængeligt mørke, som intet menneskeligt øje kunne formå at gennemskue. Man så ikke mere. Man anede kun det forfærdelige, det umenneskelige blodbad. Åh, du, det 19. århundredes civilisation. Hvor er du dog bundrådden? Vi opsætter her et billede af det frygtelige optrin, optaget på stedet. På gadehjørnerne reklamerede Trompeten på store plakater for sine interessante illustrationer fra krigen og optrykkede stykker af korrespondancen. Læserne stirrede sig blinde, både ved solbrændere og patenterede gasblus,
for at opdage et glimt af den rædsomme episode, men de endte med at erkende illustrationens fortræffelighed. Noget så håbløst uigennemtrængeligt havde de aldrig set. Jeg gned mig fornøjet i hænderne. Der gik atter en 8 dages tid, i hvilken jeg holdt stuearrest. Der kom telegram om, at general Gardo var dræbt. Det var et storartet effektnummer. Nekrologer var just min specialitet. Men jeg var rædsomt i vinden med billedet. Jeg sneg mig i ubestemt håb om at finde en udvej ned på gaden. Pludselig stod jeg ansigt til ansigt med min redaktør. Der var intet håb om at smutte ind i en port, og jeg så derfor lige ud og gik rask på. I det jeg passerede forbi ham, fikserede han mig, greb mig i frakken og sagde med indeklemt rasen: "De er en skurk." Jeg følte mig lettet over denne forholdsvis venlige modtagelse og tog ham, trods hans modstand, under armen. Man så mig ivrigt forklare og demonstrere. Jeg havde en ny plan færdigt i hovedet. Vi gik op på redaktionskontoret. Vi rodede op i nogle gamle billeder og fandt en episode af Køge Landværns kamp. Fremstillede en officer, der sårede styrter af hesten. Vi fik pladen frem. Træskæren blev kaldt op, og efter en times forløb var chakorer lavet om til turbaner, smørstikkerne til krumsabler og et par bjerge anbragt i baggrunden. Et vellykket regnvejr anbragtes over det hele for at skjule de yderligere mangler. Og støttet af min tekst, der bar selvoplevelsens præg, gjorde billedet så fortræffeligt. Nu gælder det bare om at få lavet lidt tekst. Hvor meget kan de tage, Mortensen? Mortensen var faktoren. Han tykkede lidt på spidsen af sin korte pibe, som i mands minde aldrig var set uden for hans mund, og mente, at der højst var plads til 100 linjer. Vil de så skrive 150? De kan nok glide ind. Siddende i skjorteærmer sølede jeg mig i krigsrædsler, og snart fik jeg det hele færdigt. Et brudstykke lød således: "Han var en mand. Jeg husker ham endnu dagen før kampen." Rolig stod han i sin teltdør og så ud over sletten. I dag et smilende landskab, i morgen en blodig valgplads. Jeg gik hen til ham. Hans legeme var jern i stål. Hans røst var malm mod malm, og dog var han åndrig. Der var gnister i flinten. Han sagde lidt bittert: "I herre af pressen skriver I lange artikler om det, hvorover vi slås. Vi soldater slås i blodige slag om det, hvorom I skriver." Der blev en pause, som altid efter disse slående åndrigheder, der hæmmer konversationen, fordi de lader den anden part forstumme. "Og dog," sagde jeg, efter at have sundet mig, "er det journalistens pen, der fletter laurbærkransen om heltens isse. Gennem hans øjne ser de tusinde øjne, der læser ham. Han er det store publikums legemliggjorte retfærdighed." "Og som den vejer han i blinde med bind for øjnene," sagde generalen. "Hvor igennem dog tusinde se," sagde jeg til ham. Vi pustede begge en stund. Lidt efter sagde han: "Det har frosset i nat." "8 grader," sagde jeg. Han betragtede mig smilende med sine gennemtrængende grå øjne. Så sagde han roligt: "9. Jeg erfarede senere, at han havde haft ret. Der forekommer mig at ligge en karakteristik i dette lille træk. Han, som i hovedet tumlede med store planer og vældige troppemasser, havde lagt mærke til denne ubetydelighed. Nu er han et lig. Hans fnysende ganger afkastede sin dyrebare last, og valens sorte ravne kredser med griske skrig om heltens afsjælede legeme. Dagen efter at nummeret var udkommet, kom der telegram om, at general Gardo slet ikke var død, og at hans hær rykkede frem. Han havde tværtimod slået general Poniatowski, der var omkommet i kampen. Redaktøren var rasende. Efter mit råd udsendte vi løbesedler til abonnenterne sålydende: "Ved en utilgivelig fejltagelse fra sætterens side er der i det sidste nummer ved en trykfejl kommet til at stå general Gardo i stedet for Poniatowski, hvilket vi venligst beder vores læsere undskylde. Det skal stedsevære vort formål at holde vores ærede abonnenter i kundskab om begivenhederne på krigsskuepladsen. Underskrevet, redaktør af Trompeten." Jeg begyndte at blive urolig for fremtiden. Imidlertid indløb der et telegram, som meddelte, at en del fremmede var blevet myrdet.
og at adskillige korrespondenter havde mistet livet. Jeg greb min onkels portræt, som stod foran mig, og det viste sig, at selv den mindste færdighed kan komme ind til nytte. Jeg forsynede ham ved min opnåede virtuositet med tre store skæg og et par næseklemmer og styrtede op på kontoret. I næste nummer af bladet prangede han ukendeligt for sig selv i stort format på forsiden. Samtidig skrev jeg følgende under min dyrebare slægtning. Ad omveje har vi erfaret, at vores højt skattede medarbejder, hvis interessante breve fra krigsskuepladsen, hvor abonnenter har glædet sig over, på den lumpneste måde er bragt af dage. Måske har en naiver for at behage vores læsere været for dristig, skønt vi ofte i vores breve med beundring havde advaret ham. Men at det skulle ende således, havde ingen af os anet, og det er med oprigtig sorg, at vi nedskriver disse linjer og sætter ham det til minde. Han har fortjent det trods nogen. Hans ansigt var kægt, hans mod var stort, han var elsket af mange, beundret af flere, begrædt af alle. Ikke abonnenter kunne købe dette nummer for 20 øre. Hans fødested er også ubekendt. Hans dødsdag har skæbnen hyldet i mørke. Han står som en uløst gåde. Underskrevet, redaktionen. Jeg morede Morten for blommede sandhedsantydning i sidste linje. Vi modtog talrige kondolationer, og en anonym ynder af bladet sendte os et pengebeløb til bestridelsen af omkostninger ved at finde liget og føre det hjem. Abonnentsprotokollen blev dobbelt så tyk. Vi havde bragt tre opsigtsvækkende billeder fra krigsskuepladsen til ærgelse for vores konkurrenter, hvis illustrationer endnu ikke var kommet ud af trykken. Vores korrespondancer havde nu fået en naturlig afslutning. Da jeg ville anbefale mig til redaktøren, slog han mig på skulderen og sagde, "De har forretningstalent. Jeg tilbyder dem en fast ansættelse ved bladet." "Mange tak," svarede jeg. Så spiste vi middag for begravelsespengene. Jeg kom snart til hægterne. Den, der skriver disse linjer, har igen fået såler i støvlerne. Og på møblemanget er der ingenting at udsætte. Slut på Breve fra krigsskuepladsen af Karl Musmand. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com Cerberus. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Cerberus. Lydbog efter novelle af Karl Musmand fra Forfløjende Pile, Emil Flensborgs forlag, trykt Nielsen og Lyditje, 1887. Indlæst af Christoffer Hundsdal, lydbog.com, 2006. Der havde altid været god søgning i den lille lave butik, hvor klokken forskræmt halvtid, hver gang døren åbnedes, og luften smagte syrligt af læder og sværte. Alle vegne hang der støvler i alle størrelser og fasoner. Smalle aristokratiske fjederstøvler, klodsede bredsnudede ankelsko, tykmavede joviale trænstøvler med røde kraver, og lakerede balsko, så lette og springske, som kunne de have lyst til at hoppe hen over gulvet i sirlige polkatrin. Det var et helt samfund med stænder og klasser. Der var hovmod og forkuethed, gemytlighed og mismod, koketteri, vigtighed, som var det mennesker med forskellige livsindstillingers påtrykte stempel. Havde man lukket døren og set sig om et par gange, kom mester Grut ind fra værkstedet, børstede en stol med frakkeærmet, og satte den med et høfligt buk midt på gulvet. Det var en lille mand. Ansigtet var lidt rødt, bakkenbarterne tætte og gråsprængte, og læberne smalle. Han havde altid tøfler på, et grønt forklæde om livet, og en lille kasket på hovedet. Det var længe siden han etablerede sig i gaden, og år ud og år ind havde han siddet og arbejdet i det lille mørke værksted, eller ligget bøjet og målt med sit lange mål og sin gule skydestok. Snart en fin lille fod i kulørte silkestrømper, snart en stor klodset i hvide uldsokker. Og han tænkte på forskellen, til han var lidt af en filosof, den gamle skomager. Men tiderne forandrede sig. Klokken klingede sjældnere, ansigtet blev lidt mere rødt og håret lidt videre. Konkurrencen proklamerede sit evangelium,
med kunstige opstillinger bag oplyste spejlglasruder. Og de små vinduer, den høje stentrappe, formåede ikke at fængsle publikums opmærksomhed. Konen skældte og sagde, der var ingen drift i ham. Han, som roligt var glæden gennem livets strøm, strammede sig op, forandrede 3-4 gange om dagen opstillingerne af sværteflaskerne og støvlerne i vinduet, men uden held. Han blev mere resigneret, mere filosofisk, studerede menneskene på deres ringen og kendte på klokkens lyd den iltre rykker fra den stilfærdige kunde og den forknytte tigger. Til sidst var der kun én stor kunde tilbage. Det var den gamle professor. Han var vanemenneske lige ud til tåspidserne og kunne bedre have fundet på at købe sin hat hos en isenkræmmer end at bestille sine bredsnudede støvler med flade hæle hos nogen anden end Mester Grut. Den skikkelige skomager klagede sin nød for den gamle kunstner. Denne lovede at interessere sig for ham, og da hans egoisme pirrede til ham, skaffede han den forarmede professionist en ansættelse som portner i sin atelierbygning. En skønne dag lukkede så den gamle skomager med et suk sin forretning og flyttede hen i sin nye lejlighed. Trappen var stejl, værelserne små oppe under loftet, og indtægten lille, men sikker. Der var en 5-6 kunstnere, der havde atelier i den lange lave bygning. Skomageren Grut gik dem alle til hånde, hentede vand, fugtede leret, fejede gipsaffald ud. Men for ham var der kun én kunstner, den gamle professor. De andre var unge og havde hverken navn eller titler. Den nye stilling passede ham fortræffeligt. Han trissede rundt med den korte pibe i munden, stod og drev lidt hos den ene og slog en pasjar af hos den anden. Sålede en sko og rettede en hæl og tog lidt fat med, hvor det behøvedes. Og han havde en fornemmelse af altid at være optaget. Værdigheden kan lide skår ved omgangen, men genialiteten vinder snarere ved at række hånden så langt ned som muligt. Derfor udviklede der sig en slags fortrolighedsforhold mellem de to gamle. Professoren havde kun én interesse, sin kunst, og mens han stod og arbejdede, tog han intet hensyn til sine omgivelsers kvalifikationer. Han ønskede kun at udøse sit hjerte, uden modsigelse. Og Grut lyttede begærligt og beundrende, når professoren gav sin ærgelse luft over antikkens forfald, de yngre spark til stil og skole og den franske påvirkning. Skomageren Gruts filosofiske temperament var godt anlagt for kunstforstand. Han følte sig smiget over professorens meddelsomhed og tilegnede sig efterhånden en vis ydre overlegenhed. Han lagde sig efter at sige vi, når han fortalte en journalist om, hvad professoren arbejdede på, omtalte yngre kunstnere medlidende og protegerende, og slog om sig med kunstkritiske udtryk som dødt, kedeligt og tungt. Professoren morede sig over Gruts iver og vågen over atelieret og kaldte ham Cerberus. Den gamle skomager vidste ikke, hvad navnet skulle sige, men han var stolt deraf og lød det gerne. Filosofer kommer sjældent godt ud af det med deres koner. Også Grut fandt en stille fornøjelse i at sætte sin kones hissighed på prøve og pirre ved skindsyns byld. I værelserne over atelieret havde fjældene forskudt sig i gulvet, og lyset slog op i striber i de halvmørke stuer. Når professoren havde model, og yppige kvindeformer blottede sig i plastiske stillinger, sad den lille mand på huk og lod, som om han kiggede ned igennem revnerne. Når så hans 60-årige ægtemage gerådede i raseri, slog han sig fornøjet på låget og missede med de grå øjne, og vedblev med et velbehageligt smil og skæve ned igennem sprækkerne, skønt han ikke kunne se det mindste. Men hans allerlykkeligste timer, i hvilket det først ret gik op for ham, hvor meget han og kunsten havde med hinanden at gøre, var dog, når den gamle professor brugte en arm eller ben af hans kraftige, undersættige legeme til model. Kom nogen så ind i atelieret, mens han hvilede, for han op, greb en stang eller et kasselåg og stillede sig med sammenbitte tænder og rullende øjne i dramatiske stillinger, som en vild Achilleus eller rasende Ajax, mens han svang sin lanse eller bødede med sit skjold. Den gamle professor smilede, men sagde ingenting. Så kunne Grut stå således i minutter, som var han en model til en stolt gudeskikkelse. Statisterne havde ofte mest æresfølelse. Det er sørgeligt, men sandt. Men omgangen med kunstnere gør sjældent folk til økonomer. Skomageren Grut havde fået gæld, og når der aldrig gives kredit uden øre,
går der mange rykkere og ubehageligheder på 30 kroner. Gik han ud, snudede han sig som en ål i et utal af stræder for at undgå at passere sine kreditorers dør. Hans gæld pinte ham. Der var ingen bagdør for lykken, som kunne holde modet oppe. Hverken velstående slægtninge eller lotterisedler. Under tiden skød filosofen op i ham, og mens han sad og hamrede pløkkerne ned med sin brednæbede hammer, mumlede han. Åh, skidt med de sølvstumper. Dem kan man jo hverken spise eller drikke. Og dog elskede han disse sølvstumper, der vævede sig ind i hans drømme for at forsvinde med den gryende sol. En dag var den gamle professor syg. Han gik og kryb sammen i det halvkolde atelier, hvor utæthederne slugte varmen fra kakkelovnen, og det hårde lergulv isnede fødderne. Professoren bar en blåstribet lærredsbluse. På hovedet havde han en hue af avispapir for at beskytte håret mod gipsstøv, og på fødderne et par store stivsko. Denne dragt havde professoren altid på, når han arbejdede. Grut, råbte professoren op mod loftet. Javel, lød det ned gennem sprækkerne, og man hørte et par slæber rasle over gulvet. Lidt efter viste Gruts ansigt sig i døren. Hvad falder, her professor? Åh, lån mig en stol. Jeg er så træt. Grut smækkede døren i, og tøflerne klaprede op ad trapperne. Han blev aldeles ikke forbavset over denne ordre. Sagen var, at professoren havde hængetræer. Og selv de mest rastløse mennesker, der ikke til daglig under sig et øjebliks hvile, gror fast til stolen i et atelier. De kan blive siddende i timer og stiger på kunstnerens færden, spændte på at se, hvad en lerklump eller en marmorblok udvikler sig til. Tavse og andægtige som i en kirke. Det er et af ateliernes mysterier, som enhver kunstner, selv fuskeren, kan bevidne rigtigheden af. Derfor havde der aldrig været en stol her. Professoren arbejdede altid stående, og få af de besøgende havde måske lagt mærke dertil, når de havde stået lidt og set til, hvilede snart på det ene, snart på det andet ben, støttede sig tungt til stokken og gnidede sig på ryggen, så de sig håbløst om efter et hvilested, og når deres øje intet fandt, og professoren roligt vedblev med at arbejde videre, rakte de hånden til afsked og sjoskede af, møre i alle lemmer og tænkte, de kunstnere er dog nogle uopdragende fyre, om de så er aldrig så store. Grut kom tilbage, stillede sin trebenede arbejdsstol til vis soliditet, han havde mest tiltro, hen ved siden af kavaletten, hvor professoren stod og modellerede. Han tørrede omhyggeligt med frakkeærmet den sæde, hvis skinnende blankhed havde kostet mange permissioner. Tak, sagde professoren, i en så kort og afvisende tone, at Grut forstod, at han skulle gå. Den gamle kunstner gik et par gange op og ned ad gulvet, så på stolen som på noget fremmed, der støttede hans øje, uden at kunne bekvemme sig til at tage plads og arbejde. Man bryder ikke over lange vaner i en stus. Han trak blusen af, hængte avispapirhuen fra sig og tog sivskoene af. Han gik nogle gange op og ned, sukkede og rystede sig et par kuldegysninger. Endelig tog han sin pels på, satte den store hat på hovedet og kastede et langt blik omkring sig, som om han for en sidste gang ville indsuge det hele i sin erindring. Derpå aflåsede han atelieret og puttede nøglen i lommen. Da han var kommet ud på gaden, vendte han sig pludselig om, trådte et par trin op ad trappen og råbte, farvel, Cerberus. Hans stemme lød venlig. Så gik han hjem. Om eftermiddagen døde professoren. Som et meteor, der skinnende funkler i en kort bane på himlen, for at slukkes i et nu, pustedes hans livslys ud, uden at nogen slægtninge var til stede ved den døende pebersvends leje. Inden hans lig endnu var blevet koldt, arbejdede typerne svært imod papiret for at forkynde publikum hans død og værdsætte hans livs gerning. Da Grut den næste dag gik ned for at se, om professoren var kommet, var der sat et sejl for døren. Da han hørte budskabet, fik han tårer i øjnene og tørte sig et par gange hårdt under næsen. Så gik han op på sit værksted og tænkte på fortiden. Den gamle professor og sin lille gæld, mens han hamrede voldsomt på en støvlehæl for at blive herre over sin bevægelse. Han blev mere rolig og mumlede. Åh Gud, den vej skal vi alle. Der gik nogen tid, hvor alt var stille. Så blev der pludselig en dag livet i atelieret. Geskæftige herrer masede og rumsterede derinde, så at det gamle gipsstøv rejste sig fra hylder og kasser,
hvor de i tryg ro havde samlet sig i årringer. Statuer, byster, basreliefer, skitser og tegninger i en uendelighed blev trukket frem for dagens lys. Smusset og spindelvævet blev fjernet, og et stort nummer blev klistret på. Grut lod stolen stå. Han havde endnu en fra den tid, han holdt Svend, og han syntes nok, de kunne trænge til at hvile sig lidt. Så fik den også et nummer og blev sat ind i kataloget. Der blev igen roligt et par dage, indtil atter en formiddag solidt klædte rigmænd i store pelse og høje hatte, kunstnere i havelok og lange slips, lurvede antikvarer og nysgerrige dagdrivere stormede ind i atelieret. Alt kom under hammeren. Folk bød som besatte, især på bagatellerne. En velnæret herre, der havde købt en statue i gips af Poseidon, bad Grut om at skaffe ham den hjem. Han fik den på en trillevogn og kørte afsted med den største forsigtighed. Betragtede den halv vemodig, halv stolt. Det var jo hans egne læge, der stak ud under gevandet på den vældige havgud. Auktionen gik videre. Det summede derinde som en bikube. Nummer 155. En arbejdsstol, råbte auktionsholderen. Folk flokkedes. Den var så blank og så skinnende. På den havde han siddet og modelleret sine mesterværker. Der var mange, der gerne ville købe den for en slik, og købelysten, jalousi og hissighed over at blive budt over, drev prisen op, så at man gennem larmen hørte opråberens stemme. 40 kroner er budt. 40 kroner. Første, anden. Det var etatsråd Hansens bud. Ingen bedre. Tredje gang. Bum. Hammeren faldt. Da Grut kom tilbage, var auktionen forbi. Der var uhyggeligt i det store atelier, hvor næsten alt var afhentet, og de enkelte kasser og statuer, der stod hister her, gjorde det blot endnu mere øde og forladt. En fjern slægtning af professoren, en ganske ung mand, der var hans eneste arving, stod alene og ordnede nogle papirer. Grut så sig helt fremmed omkring. I det samme kom han i tanke om sin stol. Det var dog bedst at tage den, inden de løb med den i dette hul om hej. Han begyndte at søge. Hvad ser de efter? Spurgte den unge mand. Åh, det var bare en gammel stol, jeg lånte professoren den dag, han døde. Hvordan så den ud? Spurgte den unge mand. Grumme tavlig, sådan en lille trætingest på tre ben, svarede Grut. Den fremmede slog en latter op, så det rungede i hele atelieret, og sagde, den er skam solgt. Nå, så det er den, sagde Grut ærgerlig. Da det dog ellers var min stol, som jeg nu har slidt hver dag i de sidste 20 år. Den unge mand lå endnu højere. Ja, det var jo kedeligt, sagde han. Han blev derpå noget alvorligere og betragtede Grut opmærksomt. Var det ikke dem, onkel kaldte Serperus? Jo, sagde Grut og rettede sig. Når stolen var deres, er det jo ikke mere end billigt, at de får, hvad den blev solgt for. Og så gør jeg dem undskyldning for fejltagelsen. Min onkel har fortalt mig om dem, og han holdt meget af dem. Grut fik tårer i øjnene. Den afdødes arving trak en tegnebog op af lommen og tog 4 10-kronesedler frem. Grut stirrede forbavset på pengene. Den anden morede sig over hans forbavselse. Så slog han ham på skulderen og sagde i en fortrolig, hemmelighedsfuld tone. Den havde affektionsværdi. Så lå han og gik. Nå, så det havde den. Det har jeg aldrig vidst af, sagde Grut lidt usikker. Han følte sig et øjeblik, som om han var blevet snydt. Men da han så tænkte på den gamle træstol og så sedlerne, der var nok til at betale både hygger og kræmmer og endda lidt til, var det ligesom det begyndte at dæmre for ham. Han rystede medlidende på hovedet og lo med sin lille ejendomlige indadvendte latter. Men et øjeblik efter glemte han filosofen og sprang i overstadig glæde op ad trappen, så slæberne slubrede om fødderne og kyssede efter mange års forløb igen sin gamle kone lige på munden. Når etatsrådinde Hansen, efter hele formiddagen har ligget på sin bløde sofa, føler trang til at gøre bod for sin magelighed, sætter hun sig på en hård træstol i hjørnet af kabinettet og siger til sin mand. Og Adolf, hvor den tanke beruser mig at sidde på den samme stol, på hvilken mesteren har haft sine geniale indfald. Slut på Serperus af Karl Musmann. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal, lydbog.com. Da flaget faldt.
Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Da flaget faldt. Fortælling af Vilhelm Bergsøe fra Julefortællinger 1893. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2006. I guld og glødende purpur sank solen dybt i vest, langt ud over det uendelige hav, hvor øjet ikke mødte nogen kyst, og øret ingen anden lyd end lange, taktfaste dønninger, som doven rullede ind over Trankebars sandede kyst. Dagen havde været brændende hed. Luften havde glødet som ild, men nu strøg fra havet den friske aftenbrise ind over land, og kaldte de brune hinduer frem fra deres hytter, de hvide europæere ud på deres verandaer, eller op under solsejlet på husenes flade tage. Kun få vågede sig videre, og derfor lå den lange grønne kyst, som yderst flød ud i hvide bølgende sandtæpper, ydre forladt. Tæt neden for fortets yderste bastion, var der mellem bambustænger spændt et spraglet solsejl, der med sine hvide og røde striber mindede om en kinesisk parasol. En hængekøj af bast svingedes langsomt frem og tilbage af en slank alvorlig hindu i snehvid dragt med højrødt våbenbælte. Gemt i køjen lå en ung mand i dansk søofficersuniform, dampende med velbehag på hukagens lange rør, der som en slange ringlede sig hen over det tigerskind, hvorpå hukagens sølvbeslagne vandbeholder og glødeskålen hvilede. Den unge sømand syntes at nyde sin pibe med stort velbehag, fordi han strakte sig mageligt i det elastiske net og sendte den ene blålige røgsky efter den anden ud i aftenvinden, der førte dem bort som bristende ringe. En flygtig jagttager ville have troet, at han ganske overgav sig til tropernes dolce far niente, men havde man kunnet læse hans tanker, var man kommet langt tilbage i tid og rum, og vidt frem i alvor og energi. Tankerne for med rigsadmiral Ove Gede på Christian den 4. skibe til Ceylons bjerge, hvor engang det danske flag havde vejet, og derfra til Indiens lave kyst, hvor Dannebrog endnu bredte sin røde korsdug ud mod den mørkeblå aftenhimmel. Hans blik søgte denne himmel og dette flag, hvor tegnede det sig dog let og luftigt derop på fortets smækre flagstang, hvor smældede det ikke frit og stolt, som om det aldrig skulle falde. Som det halve af en ildrød måne sank solen dybt i vest. Den sidste lysskær for i et mægtigt strålebund op mod himlen, og i denne glødende belysning blev flagets dug dobbelt rød, dets hvide kors tidobbelt skinnende. Han stirrede op imod det, og hans førhands sovløse træk gik over i dyb alvor. "Hvorfor sørger du, herre? Hvorfor bliver dit ansigt mørkt?" spurgte den slanke hindu, og så bekymret på ham. "Aksamanda Tantra," svarede den unge sømand. "Det forstår du ikke, og det ville kun nytte lidet at forklare dig det." "Jeg fatter godt min herres tanker, når blot han vil lade dem flyve som ord," svarede hinduen med urokkelig alvor. "Nuvel, Samantha. Jeg er bedrøvet. Jeg skal sige dig hvorfor. Det flag, som vejer hist deroppe, har vejet dig i over 200 år. Den konge, som lod det rejse, var en af Danmarks bedste. Og den sømand, der førte det hertil fra fjerne kyster, var af min slægt. Jeg beder endnu hans navn. Hans konge havde store planer. Langs hele Indiens rige kyster skulle Dannebrog veje. Og hvad vi hjemme havde tabt i blodige og unyttige kampe, det skulle vindes tilbage her." "Og hvorfor skete det ikke?" spurgte Samantha og fæstnede sine melankolske øjne på flaget. "Hvorfor? Fordi vi danske aldrig kan blive enige om noget. Ser du, Samantha? De store rajaer, som skulle have hjulpet kongen, forrådte ham og landet. De rige købmænd, hvis forfaldne paladser du ser deroppe, tænkte kun på guld, men ikke på hæder. Og da guldet fra Indien flød som sandet her ved kysten, der kom briterne, brændte vores by, tog vores skibe, delte vores rige og bragte armod over, hvad vi beholdt. Og til de samme briter sælger vi i morgen den sidste danske fodbred af indisk land. I morgen falder flaget for sidste gang. Derfor er jeg bedrøvet. Men det kan du ikke forstå, Samantha Chandra." Hinduen ville svare, men i det samme sang den sidste blodige røde rand af solskiven ned under havet,
og han bøjede sig ud imod den med hænderne korslagte over brystet. Ud fra fortets ringmur for en lysende flamme. Et kanonskud forkyndte, at dagen var endt. Og mens den hvide krudtdamp endnu virveledes ind over fortet, sprang den unge søofficer hurtigt ud af hængekøjen, rettede sig militærisk og førte hånden til huen med blikket festet mod flaget. I samme øjeblik sank det langsomt. Retrætens hornsignal sendte sine malmtoner ud over den tavse strand. "Hvorfor hilser du således, herre? Er dette flag din dæver?" spurgte hinduen. "Nej, Samantha. Det er ikke min gud. Men det flag er mit land, mit folk og dets minder. I hinduer har ikke noget sådan, men flaget er for os, hvad solen er for eder." "Meget rigtigt, herre. Jeg forstår fuldt og vel eders tanker," svarede unge Samantha Chandra. Den unge sømand stod et øjeblik tavs. Så kastede han sig med pludselig spring atter i køjen og sagde med brat overgang: "Tænd min hukka, Samantha. Nu taler vi ikke mere om det." Hinduen bøjede sig ned og lagde en glød i hukagen med den tang, der lå på tværs over glødeskolen. Så svingede han atter køjen frem og tilbage i ærbødig tavshed. Hans herre ville det jo så. Den lugerøde stråle glorie, hvormed solen havde farvet den vestlige himmel, gik over først i guld, så i matte kobberrøde tinter, der ligesom opsugede sig havet. Mørket kom hurtigt, vældende, som bare sten mod land af de lange, mægtige dønninger, der steg og sank i rytmisk takt. Men alt som mørket faldt, skiftede disse lange bølger på en vidunderlig måde farve og form. Det var som løb der lysende luer hen over deres skumkamme, som brød der flammer igennem dybere nede. Snart svovlblå, snart tindrende i røde lyn, der hist enkelte her i hele bunter gennemglødede vandet, for som skinnende raketter og kastes i land og slukkes i sandet. Månen kom frem. Dens halve sølvbelyste flade lå som et ager i sin mørke skal, og i dens hvide skær tonede fortet mere højt, og havet mere uendeligt, og bølgernes hvide kamme fik et vidunderligt dobbeltlys af måneglansen foroven, og fosforfunkernes urolige flimren, der øgedes af brisen fra havet. Men Gede gav ikke agt derpå. Fra barn havde han været vant til disse tropiske nætter, og bølgernes tindren, månens stråler, de store aftensværmeres tavse leg omkring solsejlet gled ham ubemærket forbi. Han syntes at glide dybere og dybere ind i sine drømme. Men pludselig kastede han hukagens sølvspids hæftigt fra sig, rejste sig op og sagde: "Så tal dog, Samantha. Tal. Hvorfor siger du ikke noget?" "Ak, herre," svarede hinduen. "Hvad skal jeg sige?" "Ligegyldigt hvad. Blot noget. Er der intet nyt fra torvet? Tal blot, Samantha. Sig, hvad du vil." Hinduens øjne funklede. Han gjorde et spring hen imod den unge officer og sagde med dæmpet stemme: "O herre, der er nyt. Meget nyt. Mændene fra Tilali vil ikke være engelskmænd. Ingen dansk trankebar mand vil være det. O herre, vil du låne min faders ører? Mændene i Porajar er ikke glade. Deres kvinder græder. Deres børn er tavse. Og engelskmændenes bomuldsklud vil blive flinget af den, når korsflaget synker." "Raser du, Samantha," råbte Gede, og var i et spring ud af køjen. "Vil I gøre oprør? Gå. Hent din fader. Hent mændene fra Tilali, fra Poitjar og de ældste hindumænd fra byen. Lad dem komme herned. Jeg må tale med dem. Straks. Skynd dig." Samantha stirrede forbavset på sin herre. Der gik en dyb skygge af sår over hans ansigt og et udtryk af oprigtig kummer. Men han tav og gik. Den unge officer stod et øjeblik som forstenet og stirrede efter ham. Så strøg han sig over panden og mumlede: "Hvad er det? Denne flok af børn? Nej, det er umuligt. Det må ikke ske. Lad dem sørge, men lad dem leve." Hans øjne vedblev med at følge Samantha, hvis hvide skikkelse nu tabte sig i en af de mørke trange gyder. Så fløj hans blik mod fortet, hvis blanke kanoner skinnede i måneglansen, og hvor det ene lys tindrede efter det andet. Der syntes at være et usædvanligt liv deroppe. Højrystede stemmer, overgiven latter, blandede sig med klang af guitar og mandolin. Brogede lygter hejste sig op under det hvide telt på flagbatteriet. Mørke hinduer med hvide turbaner bar flammende punchbowler ud. Folken deroppe flokkede som borerne, og snart klang det i kor ud over den stille strand: "Jeg lever rolig og munter her,
så lunt i jordklodens anden ende. Min flaske kun halvt uddrukken er, og nyssens jeg lod min pibe tænde. Og når jeg drikker, og når jeg smøger, jeg kægt af skæbens orkaner spøjer. Skål, skål. De sørger ikke, mumlede den unge sømand. De har ingen tanker. Og som svar lød det fra flagbatteriet. Nej, hvorfor skulle jeg plage mig med sorte griller og mørke tanker, hvor verden er, som man tager den sig, jeg roser mellem dens tårne sanker. Mere hørte han ikke. Bagved ham klang en vild og sønderreven melodi. Den sørgesang, hvormed hinduerne følger deres døde til bålet. Han vendte sig om. I en stor kreds stod mændene fra Tilali og Poyajar sammen med de ældste hindumænd fra Trankebar by. Månen lyste over deres furede, bekymrede åsyn og skinnede hen over disse bronzestatuer, der langsomt bøjede sig mod jorden med magre korslagte arme. Musikken tav, og den ældste af mændene, en kronet hindu med rød og hvid turban, trådte frem og rakte gede en lille lotusblomst i drevet guld. Derpå bøjede han så dybt og sagde, Herre fra det store skib, vi er kommet til dig, fordi vi har kendt dig fra du red i vore arme, til du for over havet til det hvide land. Dit hjerte banker med vort. Du forstår vor tale. Vore tanker er dine, og du vil bringe dem til den rette Raja, til han på fortet forstår os ikke. Hvorfor vil vor Raja sælge os som kvæg? Betaler vi ham ikke skat nok, vil vi give mere. Men sælge os må han ikke. Han gør synd derved. Synd mod os, og synd mod sig selv, til det er ham ikke værdigt. Da vi hørte hans tromme forkynde, at han ville sælge os, græd alle danske trankebar mænd, og vore kvinder blev tavse. Der var gråd i hver bunkerlov, tårer i et hvert barns øje, og vi græd meget. Vi vil ikke blive engelske trankebar mænd, og bankes med stokke. Vi vil kun se det røde flag med det hvide kors. Og når de i morgen hejser katunstjernen på Dansborg Fort, river vi den ned, og jager den engelske Raja tilbage til den bunkerlov, hvor han hører hjemme. Gede havde med stigende forbavselse hørt på hinduens tale. Han vidste vel, at der trint om i kolonien herskede stor uvilje mod britterne, men at den kunne stige til ligefrem oprør, havde han ikke tænkt sig. Hinduens ord, denne trofaste hengivenhed for en nation, som de nu i over 200 år havde været knyttet til, rørte ham dybt. Han bøjede sig for ham, med armen over kors og svarede, Gamle Sandri, hederlige Olding, og I mænd fra Trankebar, Tilali og Porajar, jeg har hørt eders tanker, og mit hjerte græder med eders. Men hvad mit lands konge har besluttet i sit råd, står fast, som det var bestemt af Brahma selv. Intet er i stand til at forandre det. Gå hjem og hold eder rolige, hver i sin hytte, til I er færd med at begå en stor dårskab. Kan myggen sparke til elefantens fod, og kan skyen befale vinden, som jager den. Gå hjem og hold eder rolige. Til ellers vil det store skib vende sine kanoner mod land, de engelske sepøjer at drage deres svær, og der vil ikke blive liv, men kun lig tilbage i eders hytter. Jeg har talt og beder Brahma være med eder. De mørke hinduer stod et øjeblik tavse. Så bøjede de sig alle dybt mod jorden, og i det de rejste sig, brød klagesangen vild og skærende frem som et kor om bålets flammer. På et tegn for Sandri hilste de til afsked, og over det hvide sand drog de mørke skikkelser af der tilbage til byen, under disse toner, som Gede kendte så godt. Sorgens og fortvivlelsens melodi. Men oppe fra flagbatteriet lød punchglasenes klinken, og et mægtigt kor brølede ud i den stille nat. Så tilkommer mig med rette et fortræffeligt monument, som mand over mig skal sætte, til det har jeg vel fortjent. Med den gravskrift ovenover, som skal sættes på latin, under denne tønde, sover et fordrukken svin. Den unge løjtnant så med et udtryk af dyb foragt op mod fortet. Så vendte han så mod sin mørke tjener og sagde, Ja, Samantha, den gravskrift passer. Mine kære landsmænd er nogle store bæster. Ak herre, det må I ikke sige, svarede Samantha. Ingen må kaste skarn på det folk, hvortil han hører, og de danske har altid været gode mod os fattige hinduer. Gede fik tårer i øjnene. Med et rask tag løsnede han sin dolk og rakte hinduen den og sagde, Tag den, Samantha. Jeg behøver den ikke mere. Dine landsmænd vil se flaget falde i fred. Og tak, herre, råbte Samantha
og greb knælende den dolk, hvorpå det danske våben funklede. Større gave kunne du ikke give mig. Den næste dag strømmede alle, unge og gamle, mænd og kvinder og børn, fra de snævre smudsige gyder op under fortets hvide mure. Fra flagbatteriet vejede Dannebrog lyst og let, smældende med sine spidse flige, i den brise, som det nu havde gjort i over 200 år. Men nede i fortets gård var der alvor i hvert træk. Urokkelige stod de trankebarske sepøjer i deres røde trøjer langs fortets hvide mur. Med deres danske borgerjakoter og indiske tøfler dannede de en grel modsætning til de lette engelske marinesoldater, som stod i linje over for dem. Fortets store portfløje åbnede sig. De to guvernører trådte frem mellem rækkerne. Geværerne præsenteredes. Ratifikationen oplæstes. Og i det den danske guvernør overrakte den engelske fortets nøgler, klang tonerne af, kong Christian stod ved høje en mast ud over forsamlingen. Da den sidste genlyd kastedes tilbage fra fortets mure, faldt et skud, så et til, og under saluten firedes flaget langsomt ned, ombølget af hvide krudttåger. Ikke kampens, ikke sejrens. Uden for fortet lød klagesangen. Den tonede uhyggeligt højt, blev vildere og vildere. Da vinkede den engelske guvernør. En trommevirvel bullerede løs. Marinesoldaterne trak op på flagbatteriet. Kanonerne tordnede på ny. Krudtrøgen virvlede i vejret. Og mens geværerne rystede i gamle sepøjers hænder, fløj Britanniens mangefarvede handelsflag til vejrs. Handlen var sluttet. Trankebar solgt. Sent på aftenen sad den danske guvernør alene på sin veranda og stirrede ud mod skibene, som havde travlt med at tage de sidste kasser og kister ombord. Bordet foran ham flød med dokumenter og protokoller, og på en af disse lå et sølvkors i Dannebrogs rødhvide bånd. Hans blik faldt på det. Det havde han da rent glemt. Han ringede, og Samantha Chandra trådte ind. Han bøjede så dybt i det, guvernøren rejste sig og gik hen imod ham. Se der. Min konge har givet mig dette hæderstegn og befalet mig at give det til den mand, der har tjent os bedst. Denne mand er du, Samantha Chandra. Hinduen bøjede sig endnu dybere. Men i det han rejste sig, gjorde han en afværgende bevægelse. Han så ligefrem forskrækket ud. Hvad skal de sige? Spurgte guvernøren barsk. Ak herre, jeg tør ikke bære det. Brahma vil vredes på mig, svarede Samantha ydmyg. Ja, jeg tænkte jo nok, men i Danmark har man ikke tænkt dig på. Nå, det var jo kedeligt. Er der ellers noget, du ønsker dig, Samantha? Så tal. Tør jeg tale frit, herre? Spurgte hinduen med tindrende øjne. Ja, vist tør du så, men skynd dig lidt. Jeg har meget travlt i aften. Ak herre, jeg ved ikke, hvorledes jeg skal bede. Jeg tør næppe tænke det, og endnu mindre sige det højt, stammede Samantha. Så visk mig det for pokker, men lad det få en ende med disse mange nøjagtige omsvøb. Nå, hvad vil du? Ud med sproget. Samantha lagde sine læber til guvernørens øre, og viskede noget med et udtryk som et barn, der venter at få nej. Næppe havde guvernøren hørt de første ord, før han hæftigt udbrød. Men er du pine gal, Samantha? Hvor tør du bede om det? Det er jo ikke mit. Og kære, svarede hinduen, og foldede hænderne. Giv mig det. Nu bryder jo ingen sig mere derom. Guvernøren stod et øjeblik tvivlrådig, men da han så hinduens mørke bedende øjne hvile på sig med et næsten fortvivlet udtryk, sagde han. Hør mig, Samantha. Hvad du her har sagt, har jeg ikke hørt. Jeg har glemt det. Forstår du? Jeg giver dig det ikke, fordi jeg ikke kan. Men skulle det blive borte? Forsvinde? Nå, så skal jeg ikke spørge dig om. Og når jeg ikke spørger, spørger ingen. Tak, o herre. Det er mere end mit liv. Aldrig skal det vige fra mig, jublede Samantha, og var i et spring ud af verandaen. Løjerlige børn, disse hinduer, mumlede guvernøren. Gud må vide, hvad han vil med det. Da skibene næste morgen lettede, var stranden sort af hindumænd og kvinder, som ville sige det danske det sidste farvel. Langt ude i brændingen, stod på en fremragende sten en høj slank hindu og viftede med sin hvide turban, som han havde rullet op som et slør. Det var Samantha Chandra. Gide så ham. Viftede igen
og tænkte, at det var for sidste gang. Så gik årene, mange år, hen ved 30. Den unge løjtnant var nu kommandør. Tranke bar livet en række minder, Samantha Chandra, en halvt forglemt skygge i disse. En skygge, som kommandøren ikke tænkte på, da fregatten Dannebrog løb ind på Singapores red, hilset af kanonskud og omsværmet af de indfødtes både. Der var en råben og skrigen, en trængsel og et mylder nede ved havnen, som næsten forhindrede kommandørens palankin i at komme frem, da han op ad formiddagen havde ladet sig ro i land for at hilse på den danske konsul. Oppe i den store handelsgade, hvor de hvide paladslignende købmandshuse lå, blev trængslen næsten værre. Palankinen standsede hvert øjeblik, og utålmodigt sprang kommandøren ud for at fortsætte vejen til fods. Men dette var om muligt endnu vanskeligere. Kærrer, forspændte med okser, vogne med æsler, lastdrager og kuglier tumledes mellem hverandre, og tvang ham ind i en bred sidegade, hvor de grønne, af slanke søjler borne verandaer, omsluttede sig prægtige haver med duftende blomster. Det var de rige indiske købmænds handelskvarter, han var kommet ind i. Kommandøren fulgte en af de lange, skyggefulde alléer af hibiskus og mangotræer, og standsede ved en forgyldt gitterport for at orientere sig. Der rørte en ved hans arm. Han vendte sig om, og foran ham stod en høj mørk hindu i sin hvide musselins kafkan og med et skæg, der næsten nåede til bæltet. På hovedet bar han en hvid og rød silketurban med ivævede guldblomster. "Kender du mig?" spurgte han med en blid stemme. "Nej," svarede kommandøren forundret. "Jeg kender eder ikke." "Så er din hukommelse kort som den danske sommer," sagde hinduen med et sørgmodigt smil. "Og koldt er dit eder mod mit du." "Men hvem er du da?" spurgte kommandøren forvirret, mens han i tankerne gennemløb alle de navne, han kendte fra sine indiske ture. "Vil du vide det, så vær min gæst til solen synker. Et navn er kun en klang. Det er din erindring, jeg vil vække. Så siger du navnet selv." Han skred langsomt foran sin gæst, som fuld af forbavselse fulgte efter. En skyggefuld løvgang gennem en af tropiske pragtblomster opfyldt have førte op til en kølig marmorveranda, hvor et springvand plaskede i en mægtig kumme af kostbar porfyr. To sorte tjenere kom ud og gjorde deres salam i dybe bøjninger, børstede støv ud af kommandørens fødder og førte ham gennem en række af værelser, hvor persiske tæpper, indiske musseliner og kinesisk silke dannede baggrunden for opsatser af Ceylons sølvindlagte sandeltræ, der bar indiske våben og gyldne gudebilleder fra Bangkoks pagoder. "Kender du mig nu?" spurgte hinduen af dig. "Nej," svarede kommandøren. "Jeg ved ikke, hvem du er, men sig mig det. Uvisheden er mig pinlig. Sig det, eller jeg forlader dit hus." "Du skal sige det," sagde hinduen roligt. "Her kender du mig ikke, men følg med. Så vil du kende mig." De gik atter gennem en række pragtfulde sale. Den sidste endte med et ganske simpelt forhæng af bambustrævler. Hinduen slog det til side, og de trådte ind i et lavt firkantet rum. En forslidt bastkøje hang i et par rustne jernkroge under loftet. Væggene var halvmukne rør. Over en træstol hang en kulsæk og et par snavsede lastdragerseler. På en skibskiste lå en dolk, hvis skede var omhyggeligt svøbt i et stykke gammelt forskind, og på en krog ved døren skinnede et rødt skuldergehæng indvirket med sølv. "Kender du den?" spurgte hinduen og drog dolken ud af sit hylster. "Samantha Chandra." "Nej, lever du endnu?" råbte kommandøren. "Men hvordan i alverden? Hvorledes er du kommet her?" "Brahma har ført mig af underlige veje," svarede Samantha. "Her står vi ved vandringens begyndelse." "Din hytte fra Trankebar," sagde kommandøren. "Men hvorfor har du ladet dette indrette således?" "Fordi rigdom avler overmod. Overmod hovmod, og hovmod et hårdt hjerte. Alle i Singapore ved, at jeg har losset kul ved havnen som kuli, da jeg kommer til. Og alle ved, at jeg nu holder handel på Siam i min hånd. Men stundom husker jeg selv kun det sidste, og derfor er dette indrettet således. Her bliver mit hjerte blødt for Brahma, og jeg er bedre, når jeg går ud, end da jeg trådte ind." "Men hvorfor forlod du Trankebar, som du elskede så højt?" spurgte kommandøren.
Kom og se, svarede Samantha, og du vil forstå mig. Atter vandrede de tilbage gennem den samme række pragtværelser, indtil de standsede foran en massiv dør, hvis kunstigt forarbejdede lås bragte kommandøren på den tanke, at de stod ved indgangen til den rige købmands skatkammer. Samantha tog en nøgle frem af sin kafkan, åbnede den svære dør og sagde, aldrig har nogens hånd uden min rørt ved denne lås. Men du skal se, hvad den gemmer. Selv mine venner ved det ikke. I et højt hvælvet rum, betrukket med farverige musseliner, stod en rigt udskåret kiste under en indisk baldakin. Samantha åbnede låsen med en nøgle, som han bar på sit bryst, og i det han løftede det tunge låg i vejret, sagde han, her ser du, hvad der drev mig bort fra hytten til Singapurs paladser. Dannebrog, råbte kommandøren forbavset, i det han prøvede at løfte flien af et orlogssplitflag i vejret. Ja, Dannebrog, det gamle smukke flag, som alle trankebars mænd og kvinder græd over, da det faldt. Til hvid kommandør, dette er flaget fra Dansborg Fort. Jeg strøjte den sidste aften. Jeg tog det. Jeg har måttet lide meget derfor. Bravo, Samantha, udbrød kommandøren og knugede hans hånd. Gid alle mine landsmænd tænkte som du. De sagde, at jeg havde stjålet det, vedblev Samantha med lav stemme. Men det er ikke sandt. Jeg stjal det ikke. Jeg tog det, fordi guvernøren sagde, at ingen ville spørge dig om. Men englænderne spurgte. De ville have det. Hængte op i fortets arsenal. Åh nej, kommodore. De fik det ikke. De kastede mig i fængsel. De piskede mig. Men de fik det ikke. Jeg flygtede med det. Jeg kom til Singapore med det. Jeg havde det i min hytte, da jeg som kuli lossede kul i havnen. Og nu skal det ligge der, til den dag kommer, da det atter kan hejses for alle trankebare mænd, som elsker Danmark. Ak, Samantha, svarede kommandøren. Den dag vil du aldrig se. Danmark er blevet meget mindre, siden flaget faldt fra Dansborg på Trankebar Strand. Nu vel, svarede Samantha bedrøvet. Så skal mit læme hyldes dig i, når jeg skal bæres på bålet. Hvad jeg har elsket højst i livet, skal i døden følge mig til Brahma og hans evige stjerner. Slut på Da flaget faldt af Vilhelm Bergsøe. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com Da Jarl gik under. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Da Jarl gik under. Lydbog efter novelle af Vilhelm Bergsøe fra Poetiske Skrifter, 1893. Indlæst af Christoffer Hundsdal, lydbog.com. 2007. Marts var kommet. Ikke den gamle romantiske herre i forårsdragt og med violbuket i brystet. Nej, en ro, realistisk stormende marts. Kylende havlenes konfetti, som var man midt i februarens karneval. Der lå sne i luften og tøvede isflægers kugle hen over Østersøens vande. En stiv sydvest fejede flægerne mod nord, malede dem i stumper og stykker, løste dem til skum og virvlede dem så hen over de vældige bølgers toppe, som sne over stadig skiftende bjergrygge. I lange rader rullede bølgerne ustandsligt fremad. Intet hæmmede deres fart. Med stedsestigende hast gik det vilde tog mod nordøst, til det nåede Bornholm, der som en kæmpe fangede de frodende bølger i sine arme. Ja, den nat togs der en dyst mellem hav og land, som nok var ved at skue. Fra Dueodden sand til klipperne ved Vang stod havet snart i hvide brændinger ind over land, snart i tordenbragernes brød op over granitens mur. Og i Jons kapel blev der spillet et orgel, som bruste langt ud over havet, hvor sejlene fløj afsted som edderfuglene stun under klippen. Men så snart man kom op under Snogebæk fiskerleje, løjede stormen af. Søen glattede sine bryn, og fra Gudhjem til Sandvig lå havet næsten som et spejl, dybt inde under de høje mørke skær. Først langt ude viste tænder. Men op over land hørte man dog stormens skarpe vin, når den i stærke stød kom farende ned igennem ådalene
hvis nøgne Birke nejede sig som for en konge. I Allingeby var dagens travlhed endt. Stor havde den vel ikke været, men aftenhvilen var dog lige kær for de trætte stenhuggere, de mødige værftsarbejdere, som i små klynger søgte hjemad langs de ellers så øde gader. Nede ved havnen, der som et firkantet bassin er sprængt i granitens hårde bund, herskede et vist røre. Det var tirsdag aften. Man ventede jarl fra Nexø, og i en lille by er et lille skibs ankomst en stor begivenhed, som nok formår at samle en snes mennesker på molen. Og så mange var der vel omtrent. Lastdrager, passagerer, og så den evindelige flok af dem, der skal sige farvel, og dem, som vil se andre rejse. Det var jævne dagligdags folk, landbrugere, handelsrejsende, sømænd. Turisternes strøm var endnu ikke væltet ind over øen. Dertil var man for tidlig i vågen. Man skrev den 4. marts 1890, og først med pinsesolen kom de fremmede dragende. Og dog var der i denne skare, som fra molen stirrede ud over vandet, en, som åbenbart ikke var hjemmefødning, men ført, som bornholmerne kalder det. En høj kraftig skikkelse, solbrændt på hænder og i ansigtet, iført en mørkeblå sømandsuniform, hvis armstriber og skulderstjerner viste, at han måtte være kaptajn på et af de store Kafardi-fartøjer, der går på langfart til Kina eller Østindien. Han var åbenbart ikke kendt af byen, Tjerle så efter ham, men ingen talte til ham. I hotellets fremmedbog stod han som kaptajn Lykke fra London. Det var det hele, Allinge vidste om ham. Han gik med langsomme sindige skridt langs molens bolværk, spejtede ud over havet, som var han ombord på sit fregatskib. Mørket faldt tættere og tættere, men ude på søen, langt ude, tændtes den ene lanterne efter den anden. Tegn på, at vejret var hårdt, og at mange sejler ønskede at ride stormen af derude i læ under kysten, frem for at våge sig ud i hammervandets urolige bølger. På havnemolen svejede lygterne frem og tilbage, og når deres skiftende blink faldt hen over hans solbrændte værslagende ansigt, viste dette en vis nervøs uro, et spændt udtryk, som havde han ventet længe, og begyndte at trættes. Han kommer nok ikke, henkastede han i forbigående til en fisker, som lige havde fortøjet sin båd. Da har jeg sgu aldrig set den dag, hvor Davidsen ikke kom, svarede fiskeren mut. Men det bliver jo ravende mørkt. Han skulle være her for en time siden. Hvor bliver han af? Ved det ikke. Han tager rimeligvis kreaturer ombord i Nexø, og så var det altid lidt længere, for svin er nu så urimelige at få ombord, herr kaptajn. Og fiskeren gik med et smørret grin, som troede han, at han havde sagt noget vittigt. Lykke satte sig over skrevs på en fortøjningspæl, tændte en cigar og mumlede. Sejle med svin. Føj for satan. Så. Der lød en damppipe skærende vin ude fra søen, og et par lanterner lyste tæt under land. Der svarede med et hallo fra molen, og til Lykke lød et varsko, som i en fart fik ham væk fra fortøjningspælen. Der fulgte et nyt brøl i dampfløjten. Folkene tørnede sammen forud på molen, og i tætte mørke svingede jarl ind af det snævre havneløb med en præcision, som fik Lykke til at udbryde. Brilliant! Det kunne jeg sgu ikke gøre ham efter. Bakket slag, lød en sømandsstemme fra kommandobroen. Fortøjningerne hives i land, og snart efter lå jarl stødt op mod bolværket. Landingen sattes til, og passagererne begyndte at gå ombord med deres bagage. Lykke gav sig god tid. Han mønstrede skibet med en kendermine, mens hans blik stræbte og opfangede kaptajnens skikkelse. Men kommandobroen var tom. Kun styrmanden stod ved landingen med en lygte og tog imod billetter. Hvor er kaptajnen, spurgte Lykke. Forude, lød det lakoniske svar. Lykke gik ombord og famlede sig frem hen over skibet. Der var ikke store bekvemmeligheder, og dækket var allerede stærkt belemret med laksekasser, sildekurve, ost i stabler og smør i fjæringer. Det lignede næsten et flyttedagslæs. Forude lød grynten af svin, blandet med gennemtrængende hyl, og over hele dækket lå en atmosfære af svinesnavs, røget sild og gammel ost, som var alt andet end appetitlig. Lykke ragede rundt mellem alt dette med en mine, som tydelig viste, at sliv var han ikke vant til på sin pyntlige kinafarer. Hvor fanden er kaptajnen, råbte han utålmodig. En matros pegede hen mod et luk af ved maskinen, hvorfra et svagt lys trængte ud på den påklemstående dør. Sikke en et hul, mumlede Lykke
og rev døren op. Ved et lille bord sad med ryggen mod den indtrædende en kraftigt bygget mand, bøjet over bøger og papirer. Han var så fordybet i disse, at han slet ikke lagde mærke til Lykke, før denne råbte: "Davidsen!" Da for han op med et udråb, rakte begge arme ud imod ham og skreg: "Er det dig? Du er jo druknet!" "Nå, har du også læst mig død?" burde Lykke med et smil. "Det er forbandede blade. De kan ikke engang lade en gå ærligt til bunds." "Nå, nærved skyder ingen harer." "Men du er dog forlist." "Ja vel. Den vej må vi jo alle en gang imellem." "Det var i sommer." "Ja, lad mig nu se," svarede Lykke. Det var natten til den 5. marts, nede under Malakka." "Så er det akkurat et år siden," afbrød Davidsen. "Hvor tiden dog går. Jeg synes, det var i sommer." "Nej, det var den 4. marts," svarede Lykke. "Nu husker jeg det tydeligt. Vi lå og drev med alt oppe for en sløj kuling og omløbende vind. Glasset faldt et par tommer, og inden vi vidste af det, kom der et kast, så topsejlene røg. Jeg gav ordre til at bjerge, men det var for sent. Cyklonerne kom over os som en tiger. Fregatten gik rundt, og vi hang i rejsningen, til det blev dag. Så blev vi fisket op af nogle forbandede malaiske pirater, som hunsede os værre end dyr og havde nær slagtet os. Vi måtte trække om med dem et par måneder, inden vi fik os købt løs. Derfor hed det så, at hele besætningen var druknet." "Mistede du mange folk?" "Ja," sagde Lykke alvorligt. "Jeg mistede mange. Og hvad der piner mig mest, er, at jeg den aften ikke gav ordre til at bjerge, før byen kom. Ser du, vi havde fået en styrmand ombord. Sådan en rigtig vigtig mager. Men forresten en flink gut. Hver gang jeg var i færd med at give en kommando, kom han og spurgte: Synes kaptajnen ikke, at vi skulle gøre dit eller dat? Altid netop det, jeg lige tænkte på at gøre. I begyndelsen sagde jeg jo, for det var rigtigt, hvad han spurgte om. Men folkene lagde mærke dertil. De begyndte at grine og troede, at jeg var et fæ, fordi jeg var så meget yngre end han. De vidste jo ikke, at han tog kommandoen ud af munden på mig. Så kom han også den aften og spurgte: Synes kaptajnen ikke, at vi skulle bjerge? Det bliver så tykt i læ. Jeg ville have bjerget, for jeg havde set glasset falde. Men så blev jeg så tordnende gal, at jeg svarede: Lad stå, af helvede til. Det skulle jeg ikke have sagt, men han skulle have holdt sin mund. Nå, han lukkede den aldrig op mere. Gik han til bunds? Ja, svarede Lykke. Der blev en pause, under hvilken Davidsen med et deltagende blik betragtede sin vens alvorlige ansigt. Så sagde han: Man skal altid følge fornuftige råd. Det har du ret i, svarede Lykke, men man kan ikke lade sig kommandere af sin styrmand. Og dog, nå, lad os ikke tænke mere derpå. Du kommer fra Nexø. Nej, fra Gudhjem, svarede Davidsen. Vi tog sild ombord der. Det sinkede os en times tid. Det er et vanskeligt farvand. Synes du ikke, det var klogest at ligge natten her? Det bliver et forrygende vejr til natten. Jeg kommer lige op fra hammerfyret. Det blæser hårdt deroppe. Ja, der kugler det altid. Men stormen er ikke værre, end jeg har haft den så mange en gang, og Jarl er et stødt skib. Det giver sig ikke for så lidt. Ja, men det er et lille skib, sagde Lykke, og det er en lille fart, du er i, gamle ven. Ved du, hvorfor jeg kommer? Nej. Jeg har et tilbud at gøre dig. Min redder i London har fået et nyt skib. Et stolt fartøj. Lige så godt som mit. Han søger en dygtig kaptajn, og har overladt mig at finde ham. Gå med til London, så farer vi sammen, og det bliver ikke med svin og røget sild, men med silketøjer og te, og så med 10 gange så meget, som du tjener på dine småvandsture. Nå, hvad siger du til det? Jeg siger tak, men svarer nej. Jeg kan ikke. Hvad skal det betyde? Hvorfor ikke? Spurgte Lykke. Fordi jeg er tilfreds med, hvad jeg har. Åh, med hvad du har? Mit selskabs tillid, svarede Davidsen, mine landsmænds agtelse og min hustrus kærlighed, det giver jeg ikke bort for 1000 pund, ikke for 1000 til. Ja, tænkte jeg det ikke nok, sagde Lykke. Du er en underlig fyr. Du stikker ikke op for noget, når du har foden på dæk, men til lands er du så underlig spag.
Du mangler ærgerrighed. Vil du lade dig nøjes med dette dagligdags småpjaskeri? Du, som stolt kunne føre en fregat på langfart under Kina. Ja, og som muligt få en styrmand, som sagde, synes kaptajnen inte. Nej, hør Lykke. Lad være at også blive ved sin læst. Du er ung, agerer jeg ved frem. Jeg er glad ved, hvad jeg har. Du søger lykken, og jeg er freden. Der står i min moders salmebog et gammelt vers. Hvor der er kærlighed, der er fred. Hvor der er fred, der er glæde. Hvor der er glæde, er Herren med. Hvor han er, er ingen sorg til stede. Det er min livsmoral. Den er nok noget gammeldags, det ved jeg nok. Men vi er heller ikke rigtig med her på Bornholm. Nej, det kan jeg mærke, sagde Lykke kort. Er du bange for cyklonerne? Snak, du kender mig alt for godt til. Et stormstød fra land afbrød den talende. Det kastede sig med et susende vin hen over Allinges lave tage, fik en skorsten til at ramle ned, og for så i fejende fart ud over havnen, hvor det endte som en vild hylen i Jarls skorsten, samtidig med, at det kastede en sky af støv og grus hen over dækket. Hun kugler op, sagde Davidsen tørt. Jeg gad vide, om de i aften går ud fra Rønne. Lad os gå op og høre ad, foreslå Lykke. Der er jo ikke så langt til telegrafkontoret. Nej, lad stiverten løbe, og kom så ned i min kahyt, så drikker vi et glas på falderæbet. Som du vil, men var jeg i dit sted, blev jeg liggende over. Det var jo et rent cyklonstød, der der kom. Åh, du kan ikke regne med de kaster op fra land, sagde Davidsen. De kommer altid som blæst ud af en trompet. Jeg går ikke ud af ruten, før himlen falder ned. Og den hænger dog endnu. Det gør den, sagde Lykke, men jeg går ikke ud den 4. marts. Det var mig en ulykkelig dag. Jeg vil heller ikke have dig ombord med sådan et bededags ansigt. Kom nu ned og skyl grillerne bort med en toddy. I morgen sejler vi igen. I aften vil vi drikke. Kan du huske den fra vores unge dage? Det var en lystig tid. Kaptajn Davidsens kahyt var ikke stor, men den var lun og hyggelig. Alt var så brunet og blankt. Messinglampen under loftet kastede glanslys hen ad det skinnende mahognibord, hvor kokken serverede toddyen, som fyldte det lille rum med en fin duft af ægte Jamaica. Lykke strakte sig mageligt i den lille sofa, tændte en cigar og sagde, i det han så sig omkring, du har det noget knepent her. Åh, har plads nok til mig og mine bøger. Mere behøver jeg ikke, svarede Davidsen. Lykke kastede et åndsfraværende blik hen imod et lille skab, bagvis glasdøre, man så nogle bøger. Er det hele dit bibliotek? Spurgte han. Det er ikke stort. Stort nok til mig. Jeg har sjældent tid til at læse uden om søndagen. Hvad er det, du har stående? Det er den bibel, jeg fik til min konfirmation, min moders salmebog, og så... Og så den der, spurgte Lykke. Hvad er det for en postil? Åh, det er ingen postil. Det er en roman, svarede Davidsen. Nå, så har du dog ikke glemt dine ungdomsbedrifter, sagde Lykke leende. Kan du huske, hvor du sværmede for? Ja, hvad fanden var det nu, den hed? Den havde sådan et nederdrægtigt navn. Fra Piazza del Popolo, svarede Davidsen. Ja, netop. Du havde den med under bordet på styrmandsskolen, sagde Lykke. Det er netop den, som står der. Jeg tror, jeg har læst den 15 gange. Det meste af den kan jeg udenad. Kan du ikke huske den? Åh, jo, jeg har læst den en gang for mange år siden. Men huske noget af den kan jeg ikke. Der var nogle kønne vers i den, synes jeg. Ja, netop, sagde Davidsen ivrigt. Det var der. Hør, sig mig, fortsatte han pludselig alvorligt. Hvoraf kan det dog komme, at mens man glemmer de fleste digte, så kan der være et, som så forunderligt bider sig fast i ens erindring, at man ikke på nogen måde kan blive det kvit. Man kan ikke glemme det, selvom man vil. Åh, det ved jeg ikke, svarede Lykke, og nippede velbehageligt til sin toddy. Jeg glemmer dem sgu altid. Vers kan jeg aldrig huske. Jeg tror, sagde Davidsen tankefuld, at der er en hemmelig forbindelse mellem digterne, deres værker og så de enkelte mennesker. Når det er lykkedes en digter på sin individuelle måde at sige eller skildre noget, som kommer lige fra det inderste af hans sjæl, og så dette digt kommer til en, som har tænkt, følt eller er nok gennemlevet netop det samme, som digteren har givet udtryk for, så at han ligesom løser ens bundne tanker,
så er det, at hans ord slår ned som et lyn, og den, der rammes af det, glemmer dem aldrig. Ja, det kan sgu gerne være, sagde Lykke, rejste sig og tændte sin cigar ved lampen. Og sådan et digt er der netop i den bog, fortsatte Davidsen. Sommetider piner det mig næsten. Jeg kan vågne med det på læberne midt om natten, og mange en gang, når jeg står på kommandobroen. Vejret kan være, hvordan det vil. Får jeg det i tankerne, så jeg må sige det højt for mig selv. Er det dog ikke underligt? Åh jo, jeg vil snart kalde det sygeligt, sagde Lykke. Sæt en grinagtig melodi på det, så går det vist snart over. Nej, jeg er ikke med på grinet, sagde Davidsen. Det har vi desværre for meget af nu om stunder. Det digt er for mig en helligdom, og jeg holder det som en salme. Hvad er det da for et mærkværdigt digt, spurgte Lykke, og rakte hånden hen mod nøglen i bogskabet. Du behøver ikke at lukke op. Jeg kan det jo udenad. Nå, så kom med det. Davidsen holdt et øjeblik inde, så sagde han. Det er det digt, som den unge sømand sender til hende, til hvem han har bejlet forgæves. Det er hans farvel. Der er noget så vemodigt deri. Og han lænede sig tilbage mod sofaen, i det han reciterede. Jeg beder dig ikke om rosen på dit bryst, ej heller om en lok af dit hår. Til rosen vil falme som blomsterne i høst, og lokkernes glansbil forgår. Jeg beder dig ej heller om den perletunge snor, der snor sig lige en snor om din hånd. Til ville du mig fange, du kendte vel det ord, der bandt mig med stærkere bånd. Nej, skænk. Davidsens ansigt antog pludselig et slapt, forunderligt åndsfraværende udtryk. Han stirrede med halvåben mund stift ud i rummet og tog sig til panden. Hvad er det? Spurgte Lykke. Mærkværdigt. I dette øjeblik er det mig ikke muligt at huske, hvad der kommer. Og jeg har dog kunnet de vers som mit fadervor. Kan du ikke huske det? Lykke havde rejst sig. Også han så aldeles åndsfraværende ud. Men det er en helt anden grund. Han, som havde læst dette digt for år tilbage, som aldrig havde tænkt på det. Han, som altid glemte vers. Han huskede nu i dette øjeblik ikke alene de følgende, men også de omstændigheder, hvorunder han havde læst dem. Det var som om Davidsens hukommelse pludselig ved en art tankelæsning var blevet overført på ham, og han følte sig underligt uhyggelig derved. Nej, svarede han kort. Jeg husker aldrig sådan noget. Men det er dog for galt, udbrød Davidsen og rev bogskabet op. Nu må jeg vide, hvad der står, ellers spekulerer jeg mig galt derover. I det samme blev kahytdøren lukket op. Det var stivarten med det ventende telegram fra Rønne. Davidsen gjorde en halv vending, snappede hurtigt telegrammet og rakte det til Lykke. Denne åbnede det og udbrød med uforstilt glæde. Han bliver liggende. Så går jeg, sagde Davidsen og begyndte at bladre i bogen. Gamle ven, bad Lykke med slet dult uro. Synes du ikke? Ser du syner, afbrød Davidsen ham og lo. Nu vil du nok være min styrmand. Nej, men jeg. Døret gik atter op. Styrmanden viste sig og tog til huen og meldte. Klar til afgang, herr kaptajn. Vel, svarede Davidsen og bladrede hastigt i bogen. Nå, jeg finder det ikke. Men jeg kommer vel på det en gang. Og ræk mig olietøjet. Tak. Det bliver en kold nat. Der blev hævet og halet, stuet og trampet oppe på dækket. Den sidste post og den sidste kuffert langede som bord. Passagererne søgte frysende læ under skorstenen, hvis sorte røgbølger stod som et sørgeflor ud over søen, hvor det flængedes i stumper og virvledes bort i mørket. Så lød skibsklokken tredje gang. Damppipen udsendte sit brøl, og med en underlig beklemt følelse gik Lykke som sidste mand over landingen, der rulledes bort efter ham. Han stillede sig tæt op til bolværket og råbte et farvel. Der kom intet svar. Kast los, agter, lad gå, klang det fra kommandobroen. Skruen gjorde sine første slag. Lykke bøjede sig ud over bolværket, mod hvis sten bølgerne brusende skulpede op. Skibet begyndte at glide ud fra det. Da sprang Davidsen pludselig ud på det yderste af kommandobroen, slog et knips med fingrene i luften og råbte til ham. Nu har jeg det. Nej, skænk mig blot en tanke, når dagen bryder frem. Et stille suk i skumringens fred, en tår blank perle, i fald jeg skifter hjem, og sænkes under havbølgen ned. De tanker og tårer er evighedens guld, en sjæles rigdom herren os gav, og aldrig vil de falme og lægges under muld, men spiger som blomster på min grav. Farvel, skreg Lykke, og gav sig instinktmæssigt til at løbe langs bolværket, som ville han følge det sejlende skib. Så snublede han over en trosse
faldt, og da han atter rejste sig, så han Jarl hyldet i røgskyer stå ud af havnegabet under damppibens vinende lyd. Han drev langsomt op af Allinges små, slet oplyste gader, kom forbi kirken og vedblev at gå lige fremad. Der var så stille her, synes han. Så indeklemt. Han måtte op på højderne for at trække luft. Men da han nåede derop, slog stormen ham i møde med ustandslig kraft. Støv og granitgrus føg ham i ansigtet, og han måtte vende om og gå ned ad bakken igen. Han søgte tilbage til hotellet. I gæstestuen sad der et par prangere og spillede sjavs. I de andre stuer blev der drukket toddy og prattet politik. Han bladrede tankeløs i et par aviser, forlangte sin regning og gik op. Der var koldt og uhyggeligt i den skumle øde stue. Kakkelovnen røg. Vinden tugede i skorstenen, og hver gang et stormstød jo hen over tagene, rakte ovnen tunge og sendte en kvælende røg ind over stuen. Han ringede på pigen, fik ilden ravet ud og gik ærgerligt til sengs. Lænerne var klamme. Stormen vedblev at hyle, og det blæste ind fra vinduerne. Han syntes, det var umuligt at sove. Frem og tilbage kastede han sig i den ubekvemme seng. Endelig faldt han til ro. Han var atter ombord i sin fregat. Skibet slingrede doven på de lange dønninger. Alle sejl havde han oppe. Der lå mørke skyer ude i horisonten. Luften var kvalm. Et mat lyn glimtede af og til i det fjerne. Så hørte han listende trin. Så et kendt ansigt, og en kendt stemme spurgte. Synes kaptajnen endte? Der lød en susende hylen. En tung masse væltede ind over ham. Han syntes, at han sank farvende dybt. Med et angstråb vågnede han, sprang ud af sengen, åbnede et vindue, åndede dybt ud i nats iskolde forfriskende luft. Igen det gamle mareridt, mumlede han. Nu skete der vist en ulykke. Og det gjorde der. Jarl vendte aldrig tilbage. Slut på. Da Jarl gik under, af Vilhelm Bergsøe. Denne indlæsning af Christoffer Hunsdal. En heks fra Solbjerg. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. En heks fra Solbjerg. Fra udvalgte fortællinger af Kajt Etler, 1903. Denne indlæsning af Christoffer Hunsdal. Kapitel 1. Festepige. I borgstuen på Lindholm sad to herremænd hen imod aften. Det sidste dagskær søgte forgæves at trænge igennem de små solbrændte ruder. I kaminen brændte et vældigt favnestykke og kastede sit lys hen over de gamle våben og over det tavlede murstensgulv, hvorpå der stod et bord med terninger og to tømte krus. Fordi du ikke gider spille mere, kan du da nok blive ved med at drikke, sagde Claus Brock til sin nabo, Uffe Dahl. Muligt du så får tungen på glæd, til du ser tavs i dag. Herind, vedblev han, og klappede med låget på kanden. Bring øl, råstok og øl, og en kande gammel vin til lige, men i en fart, eller I skal time syv lange ulykker. Hans ord øvede deres virkning. Et vinkrus og en stor kande skummende øl blev båret ind af herremandens tjener Kasper. Krusene fyldtes, og efter et forsvarligt drag tog Uffe Dahl til ord, mens han blev med at stige ind i ilden. Ved du ellers, hvad jeg tit tænker på, når jeg tumler omkring derhjemme i min ensomhed, og det ved dårligt vejr trækker og værker i min aksel, at det var rart nok, hvis min salige hustru havde levet lidt længere. Jeg skønnede tit ikke ret på hende, det skind. Jeg vidste, hvad hun egen var hun, og tog sig alting så nær. Men man bliver til sidst aflægst, du, og trænger til pleje. Jeg skulle som en ikke have noget imod, hvis der en dag kom en i hendes sted og bragte lidt skæmt og solskin ind i de gamle stuer. Hvad siger du, Claus? Hvorfor er det aldrig faldet dig ind, selv at tage en hustru, mens der endnu var stunder og lejlighed dertil? Fordi, og hvad? Jeg har aldrig tænkt derpå. Jeg har holdt mig til kortenspil og drikkebordet dengang. For resten er der mening i din tale. Jeg slår ikke helt vrang på kvindfolk, og finder også har lovlig ensomt i de mørke vinteraftener, uden andet selskab end hunden, missen og kalene,
Den lille jomfru Karen til Ålholm synes jeg til gengæld bandsat godt om. Men hun er jo nu trolovet med Ove Krag, så der har du betænkt dig for længe, sagde Offe. Det har vi forresten begge to gjort. Jeg burde have taget mig en anden, da den første afgik til Himmeriges. Der var tilbud nok. Nu er det for Sille. Men jeg har tænkt på et bedre tidsfordriv. Den må du se at fremme for mig. Når jeg rider op til dig, falder mine øjne af og til på en pige nede ved skolemesterens hus. Der, hvor vi skød den ræv til køndelmisse. Jeg troede først, det var et barn. Så lille og spinkel så hun ud. Men for gangen holdt jeg stille og gav mig i snak med hende. Da mærkede jeg nok, at jeg havde taget fejl. Guds død, hvor var hun køn, den lille. Og så havde hun et par øjne, du. Som ja, hvad skal jeg ligne dem ved? Jeg spurgte om hendes navn. Det var Christine Steffens datter, eller sådan noget. Hendes fader boede i Solbjerg og går ellers om og holder skole for menige folks børn. Jeg forlangte en drik mælk. Hun løb ind og kom tilbage med et fyldt krus. Mens jeg tog det, bad jeg hende om et kys. Det lod hun ikke rigtigt til at synes om. Da jeg greb om hendes hånd, sled hun sig løs, og fanden tog ved hende ind af lågen. Så kylede jeg kruset efter hende og red min vej. Men ud af tankerne ville hun alligevel ikke rigtigt. Til sidst faldt det mig ind, at hvis jeg blot kunne få hende hjem til mit, så hun styrede mit hus og holdt mig med selskab til lige, ville jeg ikke forlange bedre i min ensomhed. I dag mødtes vi igen, og jeg nikkede og smilede. Hun så tvær og alvorlig ud. Men jeg skal nok få hende til at le, kan du tro, når hun først sidder derhjemme på gården. Jeg ved kun ikke ret, hvordan jeg skal fange sagen an. Derfor må du vise mig den villighed og tale med pigen og faderen. De bor jo på din grund, og du er deres herskab. Gør det. Lille Claus Brock, om jeg kan tjene dig en anden gang, skal du ikke vente længe derpå. Ja, nu skal vi se, hvad der kan gøres ved det. Jeg skal tale med pigen. Det kan du stole på. Du havde stor lyst til den hvide følhoppe. Jeg skiller mig ellers nødig ved den, men lad gå. Samme dag Christine drager ind på min gård, skal de trække hoppen hjem til dig, at sige for vederlag og netbetaling. Er du så fornøjet? Endnu en stund fortsatte samtalen, til krus og kande var tømt. Så rejste Offe Dahl sig for at ride hjem, og påmindede endnu en gang sin gode ven om at tale hans sag hos Christine. Jeg skal gøre et gilde for dig, den dag hun drager ind på gården, tilføjede han, da han steg til hest. Jeg skal drikke dig et anker af den gamle spansk vin, du roste for gangen, råbte han, i det han red ud af gården. Næste dag drog Claus Brock på jagt. Han havde både glemt Christine og sit løfte til Offe. Først ved skolemesterens hus kom han i tanke derom. Han red hen, bankede på døren med skaftet af sin ridepisk. Skolemesteren kom ud og lukkede op. Vi skal snakkes lidt ved, skolemester, om det hul på dit tag, som du så ofte har klaget over, sagde han, mens han steg af hesten og bandt den ved et gammelt asketræ. Derpå gik han ind i stuen, fuldt af den ydmygt bukkende skolemester. Sæt den bænk hen til mig, her ved ilden. Fortæl mig så, hvad det er, du vil. Skolemesteren begyndte. Herremanden afbrød ham. Du har jo en datter. Hvor hun henne? Hun sidder inde og væver, svarede skolemesteren, og vedblev sin fortælling om hullet i taget. Claus Brock lod til at høre på ham med dyb opmærksomhed, indtil han atter afbrød. Kald på din datter. Skolemesteren så forundret på herremanden. Han gik hen og åbnede døren til næste stue. Her sad Christine ved sin væv. I vinduet ved hendes side hang et bur med en irisk. Fuglen sang, men Christine tav. Herremanden stod lidt og så på hende. Ja, så Gud har Offe ret, råbte han. Du er jo ret køn, lille pige. Kan du gå ud og skære et stykke brød til min hest? Hvad var der så med det tag, skolemester? Bliv ved. Samtalen om taget begyndte igen for tredje gang, mens Christine gik hen og skar brødet af, uden at slå sine øjne i vejret. Skolemesteren forklarede med stigende ivrighed. Det var længe siden, den nådige herre havde hørt så tålmodigt på ham.
Claus Brock sad og så på Christine og kneb hende i kinden, da han gik forbi. Ja, så min sjæl har offer ret, gentog han. Nå, du er altså skolemesterens datter. Åh, hold dog din mund med din historie, Steffen. Jeg kan jo ikke høre, hvad hun siger. Du må lade ridefoden give dig et læs tækkehalm op på gården. Om du bruger to, kan det også være det samme. Nå, så du sidder og væver drejl og bolster i det lille røde kammer derinde. Jeg ved om den lod, der kunne være bedre. Hvad siger du til at komme op med mig på min gård? Jeg er en enlig gammel mand. For djævlen, alt for gammel er jeg da heller ikke, tilføjede han og slog med ridepisken på støvlerne. Jeg trænger til en, som kunne se husfolket på fingrene og holde rygt og orden i tingene. Jeg trænger også til lidt lystighed og lidt skæld deroppe. Kort sagt, til dit lille, milde ansigt. Skolemesteren stod og bukkede, mens Claus talte. Han greb flien af herremandens kappe og kyssede den, i det han udbrød. Det var da en stor ære, nåde i herren lader mig ringe mand ved fars. Hvormed skal vi gengælde denne nåde? Hvad svarer du mig så, Lisbeth? Eller hvad du hedder? Det er nok et tilbud, som du ikke får at høre hver dag. Du skal have dine magelige dage deroppe. Ikke bestille andet, end hvad du selv vil. Og ikke så mange anden af min stand, der sviger hele dagen bort og kommer rusende hjem om natten. Skolemesteren bukkede af dig. Nåde i herren er den bedste adelsmand i hele verden, forsikrede han holdtideligt. Hold mund, Steffen. Der er ingen, som taler til dig. Hvad siger du så, mit barn? Lad mig høre din mening. Hvorfor står du og piller på dit forklæde? Er det glæden, der gør dig tavs? Du skal blive holdt i agt og ære. Og næst efter mig vil jeg den første på hele gården. Nu går du klædt i lærred og det grove vadmel, og nøden kigger ud af dine ærmer. Du skal komme til at bære flanders klæde og fløjl og morskinskåbe. Du skal få guld i ørerne og en gylden kæde om din hals, så den bedste adelsfrue ikke har bedre. Skolemesteren slog hænderne sammen med et udbrud af dyb henrykkelse. Christine blev ved at tige, og hun holdt sine øjne hæftet på jorden. Fra rød var hun blevet bleg. En gang så hun hen på faderen med et blik, som om hun bønfaldt ham om hjælp, men hun fandt ikke, hvad hun søgte. Op med hovedet, sagde Claus Brock, utålmodig over denne lange tavshed. Mit tilbud er da vel et svar værd. Hjemme hos mig i stas og herlighed. Eller derinde med væverspolen i pjalter. Hvad synes du bedst om? Jeg holder mest af min væv, svarede Christine dæmpet. Hun er så ung endnu, fast for et barn at regne. Hun ved ikke, hvad hun skal sige, forsikrede skolemesteren. Om helligdagene rider vi til kirke med jæger og tjener efter os. Jeg vil holde dig god nok til at sidde i herskabets stol, og du bestemmer. Ingen skal få lov at sige nej. Jeg vil hellere blive herhjemme ved min væv, gentog Christine med større sikkerhed end før. Herremanden slog et vældigt knald op med sin pisk og råbte, du må jo være forrygt, du tossede pige, men du skal få lov at tænke på det, jeg har sagt til i morgen. Om I gav mig lov til hellig sylvesterdag, sagde Christine, vil jeg dog kun svare det samme. Om I klædte mig i guld og silke, vil jeg hellere bære min vadmilstrøje. Nåde herren regne mig ikke ilde, men jeg ved knap, der svarer bedre. Claus Brock gav sig til at fløjte. Det var et tegn på, at han var vred. Nå, så det vil du. Du siger nej til mit forslag. Ja, vi snakkes igen, vi to. Med disse ord rejste han sig, nikkede til Christine og gik ud af stuen. Skolemesteren fulgte efter. Claus hørte ikke på alle hans forsikringer om Christines ufornuft, og at hun vist snart ville komme på bedre tanker. Da han sad på hesten, bøjede han sig ned mod Steffen og udbrød. Hvad angår det tag og halmen, vi talte om, så lad det være lidt endnu, siden det har varet så længe. Jeg skal skikke ridefoden ned for at se, hvad der er bedst at gøre. Dermed red han. Skolemesteren stod og bukkede og gik derefter ind for at skænde på sin datter. Kapitel 2. En skavank. Næste dag stod Claus Brock ved vinduet og så skolemesteren nede i gården tale med en tjener. Claus kaldte tjeneren op til sig, og begyndte at udfritte ham.
Til forn havde skolemesteren aldeles ingen betydning haft for ham. Siden i går bevægede alle hans tanker sig om manden og hans datter. Hvem var det, du stod og talte med, lille Kasper? Det var den skolemester Steffen fra Solbjerg. Du lod til at være så fortrolig med ham. Hvad er det egentlig for en mand? Jeg synes ikke om hans ansigt. Han ser mig ud til alle hånde. Kasper havde længe været i Claus Brocks tjeneste. Han kendte sin herre, og vidste af erfaring, hvorledes han burde svare. Nåede i herren ret i dette, som i alt andet. Det er ikke stort at sige om samme skolemester. Han slider på tiden, som han bedst kan. Når sneen falder, og det bliver vinter, går han omkring fra hus til hus og læser med bønderbørnene. Hjemme sidder han og fletter bikuber, som han sælger på Vorbasse marked. Sådan slår han sig igennem. Hvad djævlen bryder jeg mig om den snak? Det er jo hans datter, jeg vil have noget at vide om. Et fornøjet smil gled hen over Kaspers ansigt. Han var en menneskekender. Noget i herren har også ret i dette. Christine er den bedste af de to, som hun kan væve og gøre sin gerning. Der er ikke det mønster i drejl eller dyne, hvor, uden at hun forstår at slå det op, heller ikke finde hendes lige i at syle ind. Hun har en slem skavank alligevel, men det kommer der endelig ikke mig ved. Skavank, gentog Claus Brock. Hun er sig selv værst. Hun giver sig nødig af med folk, kommer hverken til dans eller lystighed som de andre piger, men sidder og slår den skytte dag ud og dag ind. Man skulle tro, hun var hekset fast til væven. Det har nu så sin årsag, som jeg kom under vejr med sidste forår. Sæt dig ned på bænken og skænk dig et bæger af den kande. Du taler sær godt for dig. Hvad er det for en årsag, der holder tøsen til væven? En aften i foråret, straks efter at sol gik i bjerge, kom jeg forbi skolemesterens hus. Der holdt en hest noget borte, og jeg hørte en, som talte højt i nærheden. Så stod jeg stille for at lytte. Djævlen farer i dig, din gavtyv. Du lyttede. Kasper smilte og skænkede sig på eget ansvar endnu et bære, før han vedblev. Der stod en junker med kåbe og fjer i hatten og bøjede sig ind over gæret, så langt han kunne, for at nå Christines hånd. Hun lod ham tage den, men var bleg som en kalket væg og hørte til, mens han talte. Det har du sagt, råbte han. At du ville være min til liv og død, dele ondt og godt med mig, følge mig, hvor jeg gik, alle mine dage. Det har jeg, svarede pigen og græd sine modige tårer. Men jeg vil ikke volde splid og ufred mellem jer og dem, I holder af. I er en herremands søn, og jeg er en fattig bondepige. Jeres fader kom ridende herned for gangen, skændte, truede og ville slå mig med sin ridepisk, og lovede mig af landsens ulykker, om jeg lokkede jer. Ja, det var hans ord. Fra den, de havde bestemt, giv jer til hustru. Jeg lokkede jer, gentog hun, og strakte begge sine hænder imod ham. Sig, at det ikke er så, at han talte kun i vrede. Har jeg vel lokket jer? I kom, og jeg ville gå. I talte, og jeg tav. Jeg lyttede blot til, fordi jeg aldrig havde hørt den musik så livlig, som den, der lå i eders ord. Alt, hvad I har sagt, det gemmer jeg herinde. Det vil jeg aldrig glemme. Det klinger for mig, hvor jeg indgår, om natten i mine drømme. Og hver dag sidder jeg og gentager det ved væven. Lige nyt blev det endda. Skilles må vi vel. I er rig. Jeg er et fattigt skolemesterbarn. Eders hustru kan jeg ikke blive, og eders frile vil jeg ikke være. Det mente I heller ikke vel. Hun kyssede begge hans hænder. Nu lyver du vist, råbte herremanden. Det er ham, der kyssede hendes. Kasper var påståelig. Hun kyssede begge hans hænder, gentog han mere fyndigt. Jeg så det lys levende, som jeg ser noget i herren her. Så gik hun, lukkede husdøren efter sig, og vendte ikke mere tilbage. Han kaldte, hun hørte det ikke. Døren blev ved med at være lukket. Så red han sin vej med bøjet hoved over ad Nørholm til. Efter den aften gav jeg vidt om dag ærene ned forbi skolemesterens hus og lurede og lyttede lidt. Det kom jo ingen ved. Junkeren så jeg ikke mere, men hver aften, hvordan så vejret end var,
stod Christine ved gæret og stirrede over af Nørholm til. Og når jeg kom nærmere, så jeg de stride tårer løbe ned af hendes kinder. Hvem hun tænkte på, er endda ikke så svært at gætte. Det kan gerne være, men hvad kommer al den slud af mig ved? Junkeren ville have sine placerer med den bondepige. Du kan da nok begribe, at en adelig herre som han tænkte ikke på at gøre hende til sin hustru og lovlige ægteviv. Hvor herre bevares, sagde Kasper erbødigt. Det vil jeg slet ikke skikke. Skal jeg nu sige dig min hjertens mening, så tror jeg snarere, at den bondepige har koglet noget tøjeri for samme junker fra Nørholm. Ja, du griner, Kasper. Men fanden tro de kvindfolk. De kan andet end deres fader hvor. I går blev min hest sky, mens jeg kom forbi stedet og havde nærkastet mig af. Da jeg så nøjere til, sad der en stor sort kat i Christines vindue og gloede på mig med et par øjne som et par ildhjul. Var det ikke også ved skolemesterhus, at Jakobs vogn væltede med et læs langtømmer og forslog ham, så han blev en krøbling derefter alle sine dage? Det synes mig også at tyde på ondt, at hun står hver aften ved det gære. Hun tryller vist og kogler imens. Jeg har hørt snak om, hvordan sådan noget går til. Jeg mødte Christine samme aften, Sille, da jeg kom fra Svir på Darum. Og hun listede forbi kirkegården og var ikke rar at se på. Man går ikke forbi en kirkegård i mulm og mørke for ingenting. Men hvor herre var min mund, jeg skal intet ondt sige om hende. Og du tiger også med, hvad vi har talt om i fortrolighed. Lader du dig forlyde derom til hvem som helst. Det kan være, du skal få min tyrepiskers smage, det kan du lide på. Afsted med dig og kald pigen herop. Jeg vil høre, hvad vi skal have til middag. Kasper gik. Han lovede den ubrydeligste tavshed og var næppe kommet ned i folkestuen, før han meddelte, hvad Claus Brock havde betroet ham. Dernæst forøgede han historien med alt, hvad han kunne lægge til af egen opfindsomhed. Kapitel 3. En lært skytte. 8 dage efter red herremanden igen på jagt. Terkel Skytte fulgte ham med hundene. Det var langt ud på efteråret. Tåget vejr og stærk blæst den dag. Herremanden så alvorlig og forstemt ud. Vildtet ville ikke vise sig. Skønt Terkel gjorde alt muligt og sendte hundene afsted i forskellige retninger. Inde i Ravnholt Krat for et rådyr over vejen og forsvandt på den anden side. Herremanden skød, men fejlede. Det lader til, at den skinbarlige djævel er faret i dyrene i dag, råbte Claus og rakte bøssen til Terkel, for at han skulle lade den igen. Terkel smilede og nikkede. Noget i herren har tilforladelig mere ret, end I selv ved. Skønt en herremand har da altid ret, kan jeg tænke. Hvad skal den slud at sige? Der er dem, der mene, at onde øjne lige så vel kan forgøre ens jagt, som de kan volde, at man hverken kan komme til at kerne eller brygge. Jeg ved intet derom. Ufremlig forkyndelse. Men er det sandt, så har jeg rigtig set den bartuse liste om her i morges tidlig, som kan gøre mere end at spolere en jagt. Hvad skulle det være? Skolemesterens Christine fra Solbjerg. Folk snakker slemme ting om hende. Ja, sådan noget når ikke til noget i herrens øren. Men mellem de menige og ufri bønder tales der alle hånde, når de kommer sammen til gilde eller hovarbejde. Alibarflein gesamtheit, som tyskeren siger. Det var kæstens skyld, Jakob Skrædders vogn væltede for i måned. Da hun Stefans dag og nede hos præsten, forgjorde hun deres øl ved at stikke fingeren igennem spundshullet. 8 dage efter gik hun forbi en gammel kone, som haltede hen ad vejen med en kurv æg i hånden. Hvor skal du hen, sagde hun. Jeg skal til bys, sagde den halte. Ifald du når så langt, sagde kæsten og grinte, da hun gik fra hende sammen med hendes sorte kat. For den skal estimerligt talt altid følge med hende. Men det slog godt nok ikke til, hvad hun spåede, for den halte nåede ikke byen. Hun faldt så lang hun var, og slog så skamligt, da hun kom til Norden for Drøvild Mose. Det er da tydeligt nok. Kan hun forkogle ølet og få den gamle til at falde, tænker jeg min sjæl også, at hun kan jage vildtet fra skoven og gøre det, som er værre, når hendes sind står der til. Jeg har hørt tale om denne Christine Wevers, sagde herremanden undvigende. De sidder da også her i min skulder og værker fra den eftermiddag, da jeg var nede og se på det skolemestertag.
Men man skal alligevel ikke være så rask til at dømme, og jeg holder ikke af, at mine folk siger ondt om nogen. Skytten svarede ikke. Han drog sig ydmygt tilbage på sin plads foran hundene. Claus Brock red videre. Han sad og smilte og undrede sig over, at rygtet allerede havde nået så vid udstrækning, som skyttens fortælling antydede. Lidt efter kaldte han Terkel til sig igen. Han havde fattet en stor beslutning. Det vil jeg alligevel lade dig vide, at du skylder medmennesker og kristenfolk at lægge mærke til, hvad du kommer under vær med af sådan noget kogleri. Hører du noget nyt om samme slemme kvinde, så har du for lov at gå op i stuen og fortælle mig det om. Det kan gerne gælde liv og lemmer, du. Troldtøj er ikke til at spøge med. Kommer der mere at slibe mig for øren om den kvinde, så får birkefoden at gøre sin pligt og tage vidnesbyrd af hende, samt slutte hende i bold og jern. Sagde du ikke, du havde set hende i dag, nu skal om her i skoven? Så livagtigt, som jeg ser noget i Herren for mine øjne. Hun gik med bøjet hoved og plukkede blomster, eller hvad det var, hun nu samlede på, da jeg kom forbi, efter at have omkredset skoven. Som pligt og sandfærdighed bød. Hun spurgte, om der skulle være jagt herude i dag, og jeg svarede ja med tilforladeligt sind, og tænkte ikke på videre. Så kan man forestille sig den skammelige kvinde. Giver hun sig ikke til at baske på busten, hun står ved, med en lille pind, hun har i hånden, og siger, det bliver vist en dårlig jagt, for det er så mørkt i vejret. Er det tydeligt? Du kender hende altså nøje, spurgte herremanden, uden at besvare skyttens spørgsmål. Om jeg gør? Det protesterer jeg på i betimelighed og retsind, forsikrede skytten. Herremanden brast i latter. Han standsede sin hest og vendte sig om mod Terkel. Hold nu op med den tossede snak og tal tydeligt. Hvad djævlen er det for en mængde ord, du jasker sammen? Der er jo ikke mening skabt i dem. Skytten hævede sit hoved og tog til hatten. Noget i herren må endelig ikke anse mig for en bogfinke. Lad være. Jeg er af ringe til stand i tilsidesættelse af mangfoldighed. Som jeg rider her, er jeg dog mand for at læse i postil og bibel, både stort og småt, og nogle af de latinske bogstaver til lige. Deraf lærer jeg de mange ord udenad. Jeg kan også regne, ildfærdig, bestræbelse og skrive på tavle. Forgangen Sankt Martini. Da var jeg med til at mærke træer, så jeg ridesfoden til de andre. Der ser I en mand, som kan skrive og tælle sammen bedre end den bedste degn i kongens riger og lande. Jeg taler ikke så meget af hoffærdighed og konduite, men den gamle præst i Darum kender mig også. Han kom agerende til kirke forleden, da jeg sad og læste på gæret. Hvad bestiller du der, min søn? Jeg læser i peder med sølvnøglen, svarer jeg. Ved du hvad, siger han. Den mand, der kan læse i peder med sølvnøglen, er sandfærdig bestemt til andet end at skyde ræv og hare. Jeg giver både præst og ridefode djævlen, råbte Claus. Når du står for mig, skal du lade fare de forrygte ord og tale som et andet fornuftigt menneske. Hvad var det, du fortalte om Christine? Jeg skulle engang have været kæreste med hende. Det vil jeg sagt i ærbarig fortræskhed. Men da jeg så kom med teksten, slog hun mig lige midt på min mave. Du er for tyk til at blive kæreste med mig, sagde hun. 3 gange slog det skarn mig. 3 og 3. Det gør 6 til forladelig skarpsind. Og nu kommer det værste. 6 dage efter sprang min bøsse, så jeg nær havde fået hjerneskallen flækket. Hvad siger Eders nåde? Jeg gjorde, hvad jeg kunne for at blive klistret sammen igen. Man vil da gerne beholde sit liv. Om ikke af anden grund, så til erindring om sine kære forældre. Men hendes skyld var det ikke, at jeg slap derfra. Claus Brock lod til at være dybt greben. Han rystede på hovedet. Jeg vidste, sagde han. Det er slemme ting, de kvindfolk kan stille op med os. Vor herre er ved at så god og hytte sine. Hører du mere om det onde fruentimer, så lad mig det straks vide. Du skal ikke gøre det omsonst. Det er jeg der mand for. Red så tilbage på din plads, du. Ret nu kommer vi ind i landsbyen, og det skikker sig ikke, at folk ser dig ved min side. Kapitel 4. En retfærdig dommer.
Omtrent 14 dage senere kom Birkefoden ridende ind på herregården. Det var en lille velnæret mand med et ildrødt ansigt, dobbelt hage og et udtryk, som kun vidnede om den fordelagtige mening, han nærede om sig selv. Hans dragt var en sammenknappet kofte og store sølvspænder i knæbindklæderne og skoene. Parykken havde en lang pisk, hvis oprindelige sorte farve tiden efterhånden havde forvandlet til brunrød. Han ville vide, hvad der var at gøre med hensyn til alle de rygter, den sidste tid havde frembragt om Christine. Rygter, der hver dag forøgedes, og som indeholdt de utroligste ting, hvilket måske netop var årsagen til den opmærksomhed, der skænkedes dem. Claus Brock påtog sig en alvorlig og dybsindig mine, tav længe og lod sig fortælle alt, hvad Birkefoden vidste, før han gav sin mening til kende. Det gør mig ondt for det skolemesterbarn, sagde han endelig. Men retten må gå sin gang, og hun bør tages i forhør. Der er ikke andet at gøre. Jeg kan for min part kun sætte ring i lid til, hvad der siges på hende, men noget af det må dog have sin rigtighed. Hvis det er det i alt fald, at hun har forhekset mig. Det sværger jeg på. Hun og jeg mødtes vel de 100 gange til forn, uden at jeg brød mig derom, men nu tænker jeg på hende hver evig dag. Fra gangen, da vi var til gilde hos Brockdorf, sagde jeg til mig selv, mens jeg sad og så på alle de pyntede fruer og jomfruer. Hvordan ville Christine se ud i den dragt, eller i den dragt? Hele natten drømte jeg alene om hende. Ved du, hvad jeg har gjort? Jens Søltoft, til dig kan jeg nok betro det. Du er en tavs og vederhæftig mand. Jeg har tilbudt hende at komme herop, få plads på min gård og styre huset for mig i min ensomhed. Hvad tror du vel, hun svarede? Jeg vil være fordømt, hvis du gætter det. Hun sagde, at hun hellere ville slide vadmel og lærred foran sin væv, end at gå i fløjl og silke hos mig. Birkefoden slog hænderne sammen. Hans fede ansigt udtrykte den dybeste rædsel over en så stor ugudelighed. Man skulle anse det for umuligt, om ikke noget i herren selv fortalte det. Men det falder mig ind, siden I tænker på en til at styre huset, så våger jeg ydmygst at foreslå eder min datter, Maren. Hun er stor og stærk, dertil vel lært. Hun holder også ubegribelig meget af eders nåde. Der er ikke sådan en herremand til på Guds grønne jord, siger hun. For gangen sad hun og læste i katekismus med sin lille søster. Da de så kom til det bud, som handler om den høje øvrighed, formanede hun barnet til at have agt og kærlighed for vor herremand. Tårerne stod mig i øjnene ved at høre derpå. Maren kunne så godt være eder til hjælp og pleje her på gården. Claus sprang op og slog i bordet. Til pleje, siger du. Ser jeg ud som en mand, der har pleje i nødig? Til nytte og placere i ledige timer, forbedrede Birkefoden. Hun er nok dygtig skæv, din datter. Det er hun. Men hun kan kaste en tynde ru fra gulvet op i dejtruet, så det knager igen. Hun har nok også røde øjne. Det er vist, men hun ser godt med den. Så er der desuden noget om en vorte på næsen. Den er næsten borte nu. Vi lod Mette fra Amsing læse over den, men kneb nok lovlig meget på betalingen den første gang. Giver vi hende en daler til, får hun den til at forsvinde, så der ikke bliver en prik tilbage. Åh nej, det er vist bedst, vi slår en streg over Maren, sagde herredsfoden Lene. Gid du få en ulykkefod, i det du er så dum, at du ikke kan forstå et ord af, hvad jeg siger. Jeg vil have en her til gården, der ser lidt vel og adræt ud. Jeg søger en rosenblomst, som haver ungdom og skønhed, så vist som jeg endnu er en rask og rørig mand. Det siger kvindfolk i det mindste, men nok herom. Gå du nu til din gerning og sæt ting på sædvanlig tid. Finder du folks klager over den troldkvinde at være grundet, så beskik menige 15 togs mænd og lad dem, som bringer klage, oversværge hende trolddom. Agt også på, om hun har noget at sige sig fri med, for det er de godt folk sigter hende. Skønt jeg ikke tror det. Jeg tror det, min sjæl, ikke. Jeg er heller ikke noget i herre, men mit ærende herom var til lige at forhøre, om vi skal fare strengt med hende, ifald hun nægter. Vi farer frem efter lovens bud, svarede herremanden smilende. Den, som ikke vil bekende med det gode, får at bringes dertil med det onde. Ja, så nu er vi ved det, sagde Jens og nikkede dybsindigt. Anden og videre ordre har jeg ikke behov for.
Med disse ord bukkede han til afsked. Claus Brock holdt ham tilbage og ytrede halvhøjt. Om du lægger hende på stien for at nøde hende til at tale, så far alligevel lidt med lempe, at du ikke skamferer mig hende. Forstår du? Det forstår jeg godt. Jeg er der heller ikke fra i går. Det gælder noget i herren om, at hun skal bekende, og det ved vi råd for. Djævlen far Itterbirkefode, så dum du er. Det gælder for mig om, at du skåner hendes rare små lemmer, således at de ikke bliver fordærvede, til jeg får hende herop på gården. Der gik pludselig et lys op for Birkefoden. Han så uhyre forbavset på Claus Brock, smilte og ville tale, men herremanden skød ham ud af døren og råbte til ham, da han kom ind i gangen, at han kunne gå over til ridefoden og lade sig give en kande af den bedste gamle spanske vin. Kapitel 5. I kælderen. Der forløb en lang tid. Det blev vinter og forår igen. Rygtet voksede, og i hele egnen udbredtes fortællingen om Christine og hendes trolddomskunster. Til sidst var der ingen, som kom med en historie om hende, uden at den blev troet og forbedret, i det den gik videre. Så var det en aften, da hovfolkene satte hø i stak på herregården, at en vogn kom nede fra Solbjerg, forspændt med to magre stude og kørt af en bondedreng. På et halmknippe i vognen sad en sammenbøjet kvinde, hvis hænder og fødder var lænkede. Hun havde bundet uldent klæde om sit hoved og trukket det så langt frem, at det næsten skjulte hendes ansigt. Foran vognen red den fede Birkefode og to af hans svende med vigtige miner og meddelte svar på hvert spørgsmål, de tilstrømmende bønder gjorde dem. "Det er Christine skolemesters," fortalte den ene af svendene. "Det er slemme med skarn. Nu kan hun ikke hytte sig længere. Nu skal hun op i klemmen på herregården og bekende sine mange misgerninger." Claus Brock ventede ved porten og tog imod dem. Han var nylig stået op fra sin middagssøvn og havde et højst fortrædeligt ansigt. Da vognen kom ind i gården, blev Christine ført ned i kælderen af nogle stejle, fugtige trapper. En mand gik foran hende med en lygte i hånden, til der faldt ikke andet lys ned i fængslet, end fra et lille tilstænkt lufthul oppe i gården, og det forslog ikke synderligt. "Stik hende et knippe halm herned," sagde herremanden, i det han tog lygten fra kælen og lod den skind falde over de grå mure, som glinsede af fugtighed. En flagermus fløj hen mod glasset i lygten. Store spindelvæv hang ned fra vælvingerne. Kalken, der var falden fra stenene, lå i dynger omkring på jorden. Christines lemmer rystede af kulde. "Se dig om," sagde Claus. "Så vidt har du bragt det. Hvem skulle tænke på det, den første dag vi to snakkede sammen? Så synes jeg næsten, du havde stået der bedre ved at følge mit tilbud og draget med mig som madmor og befalende på gården. De taler om dig, barn, alle vegne. De forklager dig og lægger dig svære misgerninger til. Hvordan vil det ende? Fanden skal tage mig, om jeg tror, du slipper vel fra det. Alle de, som har siddet herinde før du, gik ud til den kolde død. Se dig om," gentog han og lyste hen mod væggen med lygten. "Kan du skelne den jernring der i muren? Den blev Steffen Galt bundet til. Han, der i min salige herre faders tid vovede at lægge rendelykken for hjortene i vores dyrehave. Her fra kælderen gik den lige vej op til galgen på Solbjerg Bakke. De snakker om, at han spøger endnu hernede. Det har jeg dog aldrig mærket til. Kom herhen. Kan du se det krimskrams, der står malet på muren med kul? Det har Sissel Bjerregaard tegnet. Hende, der lagde forgift for vores tyr. Hun ville ikke gå til bekendelse, ligesom du. Men så lod de hende sidde hernede, til halmen rådnede under hende. Og når det blev aften og nat, og rotterne kom og tog fat i hende, siger folkene, at de kunne høre, hvordan hun skreg og vondede sig. Så tegnede hun på væggen. Ja, nu er det næsten slettet. Ud af tiden. Men da jeg var yngre, stod det friskt og tydeligt til at skelne. Først afbildede hun sig selv. Det skal være denne sammenkrøbne skikkelse der. Så tegnede hun Guds hånd over sig. Det betegnede, at hun var i nød og pine. Så tegnede hun et kors, hver gang foden kom og fortalte, at der var død en af hendes unger. For dem lod de drive om, mens hun sad i pinen.
Til sidst slæbte de også afsted med hende, op på banken. Der fik hun det kolde jern at smage. Sådan gik det dem, der sad her før du. Tænk vel derpå. Hvorfor tiger du? Hvad er det, du har der i hånden og knuger sig fast til dine læber? Lad mig se. Lad mig se, gentog han, og rev med magt den genstand fra hende, som hun stirrede på. Det var et lille ravhjerte, knyttet i en sort snor om halsen. Hvad skal det betyde? Råbte Claus fortørnet over, at han ikke fik noget svar. Et ravhjerte med et navn i. Det er vel noget af det tøjeri, du bruger til at kogle med. Hed med det. Under disse ord rev han ravhjertet så hæftigt til sig, at snoren gik i stykker. Christine udstødte et gennemtrængende skrig. Hun kastede sig på knæ foran herremanden og strakte ham sine hænder i møde. Giv mig det igen. I må ikke tage det fra mig. Så ondt kan I ikke være. Jeg beder eder så mindeligt blot om dette ene. Lad mig beholde det. Hvem har du fået det af? Spurgte Claus Brock. Christine svarede ikke. Tilstå det. Så skal du få det igen. Nå, du betænker dig. Ja, så går jeg. Jeg fik det en aftenstund for 6 år tilbage. Det har aldrig været af min hals siden. Af hvem? Af hvem? Spurgte Claus. Af den eneste, der brød sig om mig i denne verden. Det er jo mig, sagde herremanden smilende. Jeg er den eneste, som ved dig vel. Sig et ord, så skal jeg komme og lukke dig ud herfra. Jeg skal få dem til at lade sagen falde. Og Gud nåede den, der siger dig noget på. Vil du tjene mig op på gården? Nej, nej, det er umuligt, svarede hun grædende. Åh, du betænker dig min sjæl nok. Prøv bare at sidde hernede en stund. Nu går jeg min vej, og vi to mødes først igen, når du er blevet fornuftigere. Mit ravhjerte, mit ravhjerte, bad Christine og stillede sig i vejen for Claus. Han skød hende til side og forlod kælderen, uden at agte på hendes bønner og skrig, mens dørene blev lukket og låsede efter ham. Christine blev alene. Mørket indhyllede hende. Hun hørte vanddråberne dryppe fra loftvælvingen ned på gulvet. Kapitel 6. Dommen. 2 måneder efter blev der sat ting på herregården, og Christine skulle møde til forhør og dom. De havde valgt 15 togsmænd til at give kendelse i sagen. Vidnerne kom frem og svor deres helligånds ed på at tale sandhed, i det de udlagde hende for trolddom. Enhver gav sin forklaring. Den enes ko ville ikke kælve, efter at den havde set Christine standse uden for det sted, hvor den stod tøjret. Den andens arm begyndte at visne, efter at Christine året i forvejen havde trykket ham i hånden. Et barn faldt ned fra et hølloft og slog sig ihjel samme dag, Christine gik forbi stedet. Birkedommeren modtog enhvers forklaring og skrev den op. Christine sad på bænken foran ham, lige bleg og sammenknuet, indsvøbt i et stort tørklæde. Hver gang dommeren spurgte, hvad hun svarede til de beskyldninger, der rettedes mod hende, rystede hun blot på hovedet og så i vejret med sine fromme blå øjne, som om hun krævede himlen til vidne på sin uskyldighed. Claus Brocks lærte skytte var den ivrigste af alle hendes anklagere. I et vidtløftigt foredrag, som prydes med en mængde forvirrende ord, der ikke stod i den ringeste forbindelse med hverandre, beviste han, hvorledes han i de sidste år, vidst de tusinde gange, havde været den uskyldige genstand for hendes hadefulde koglerier. Dem han alene ved Gud Faders særlige beskyttelse nådigt var undgået. Det tog lang tid at afhøre alle disse vidner. Da endelig enhver havde sagt, hvad han vidste, læste birkedommeren det skrevne op for Christine og formanede hende til at bekende sandheden, siden det nu, efter så mange troværdige og ærlige mænds vidnesbyrd, ikke nyttede hende nægte eller tige. Hun rejste sig op fra bænken og foldede sine hænder over brystet i det, hun sagde. Det bekender jeg, og kræver Gud, almægtige til vidne, at jeg vid mig fri og uskyldig i alt, hvad de vidner om mig. Jeg er kun en stakkels pige, der ved enhver det bedste, og som aldrig har tænkt på at gøre nogen skæbning ilde. Ja, det er en god snak, den, sagde birkefoden med et blik over på togsmændene, som tilnikkede ham deres bifald. Hvis enhver kunne fri sig ved at nægte,
blev ingen tyv hængt. Men du gør uret i at stå imod og spilde tiden. Tilstå nu hellere med det gode, så vi skal fælde en mild dom over dig, efter bedste formue. Jeg er uskyldig, gentog hun grædende, og beder vor Herre vise mig den nåde, mennesker nægter mig. Ja, siden du ikke vil bekende, så må der fares frem med strenghed, og vi kommer til at lægge nogen pine på dig. Efter disse ord rejste Birkefoden sig op og tog en pakke frem, som han havde liggende på bordet, indsvøbt i et rødt klæde. Se, her er to små fjeld, lille Christine, vedblev han, mens han løste klædet op. Der er en hængsel i den ene ende. Imellem dem lægger vi dine tommelfingre og klemmer så fjeldene sammen, til du kommer på bedre tanker. Det er ellers en opfindelse af min skriver derhjemme, forklarede han med dommerne. Og den har gjort mig meget en prægtig nytte, når jeg havde med sådanne forhærdede misæder at bestille. Dommerne rejste sig fra deres pladser for at tage det lovpriste redskab i nærmere øjensyn. Skolemesteren trængte sig frem til dommerens bord, bøjede sig næsten til jorden og bønfaldt om skånsel for sin datter. Forbarm jer over det stakkels barn, sagde han, om I kunne klemme hendes små fingre til skamme, vil hun ikke kunne holde ved spolen eller væven mere. Birkedommeren trak på skulderen og smilte. For spolens skyld skal du ingen sorg gøre dig, lille skolemester. Hun har vævet det, hun kommer til. Det skal jeg nok være der mand for. Men hun holder ikke den pine ud. Hun er kun svagelig. Hun er så ung, det stakkels barn. Det er netop ulykken, du. De unge er altid de mest forgiftede. Christine sad under samtalen ubevægelig på bænken, med hovedet sunket ned på brystet og et lidende udtryk i sit ansigt. Af og til kastede hun et blik omkring sig, som om hun søgte noget og frelse blandt mængden, der omgav hende. Men der var ingen frelse at finde. Da birkedommeren forklarede meddommerne sit pineredskabs anvendelse, trængte vidner og tilhører sig nærmere omkring bordet. Sagen begyndte først nu at blive interessant for dem. Men den almindelige forventning blev pludselig til intet gjort, i det foden gav stokkemændene befaling til at jage alle uvedkommende ud, mens det pinlige forhør fandt sted. Dørene blev lukket i lås, og alt hvad der foregik, lod sig alene formode af de langtrukne klagende skrig, som vedblev at lyde ud fra salen. På en gang ophørte disse skrig. Nu er hun vist gået til bekendelse, sagde en af de lyttende. Den trold, hun har svoret sig til, må dog ikke have den rette kraft, siden han ikke kan gøre hende hård og fri hende fra pinen. Nu skriver foden op. Så sværger togsmændene hende skyldig, og 3 dage efter fører de hende ud på Solbjerg Bakke og brænder hende, som de gjorde med den sidste. I dette øjeblik lød der hestetrav og hundeglam nede i gården. Det var Claus Brock, der kom hjem fra andejagt. Han gik op ad trappen, nikkede nådigt til den hilsende mængde i forstuen og bankede på døren til dommersalen med skaftet af sin ridepisk. Nå, hvordan går det? Spurgte han og satte sig ned i fodens stol. Og hvordan er det fat med dig, Christine? Værre er du faren i dag, end da vi to taltes ved nede i din faders stue, tilføjede han spottende. Dommeren rystede på hovedet. Hun er en slem stridig jen, sagde han. Så ærbar og så uskyldig hun end ser ud. Alt hvad vidnerne overfører hende på deres sagelighedsed, fragår hun og vil intet bekende. Vi har lagt hende lidt i pine, men så dånede hun. Claus Brock rynkede sine grå bryn. Har I lagt hende i pinen? Gentog han og slog med sin pisk i bordet. Men jeg sagde jo, I begriber der heller ingenting, Birkefode. Lad mig se, hvad de har gjort ved dig, du. Christine var sunket ned på bænken. Hun bevægede overkroppen frem og tilbage som i ulidelig smerte og holdt begge arme hængende ud fra lægemet. Hun lod der heller ikke til at høre herremandens ord. Da han gik hen til hende og tog den ene arm, så han tommelfingeren klemt flad og dryppende af blod. Men for djævlen, Birkefode! I handlede jo lige mod vores aftale. Jeg sagde, at I skulle vente med. Birkefoden misforstod atter Claus. Han ville gøre sin forseelse god og udbrød. Vi burde måske have ventet til noget i herren kom. Men vi kan så godt gøre det om igen. Måske hun holder det bedre ud og går til sine synders bekendelse.
Her skal noget i herren se en rar opfindelse af min skriver. Den presser sandheden ud. Videre kom han ikke. I det samme lød hestetrav nede i gården. Man hørte råb og støj af mængden, som ventede på gangen. Døren til salen blev revet op, og der styrtede en ung mand ind. Lige bleg, vaklende og halvnøgen. Han så sig omkring med forvildede blikke. Strøg det lange hår fra panden og sank ned på bænken foran dommerens bord. Claus Brock ilede ham i møde og udbrød. Men hvad betyder det, Junker Enevold Brock? Folk siger, I ligger for døden hjemme på Nørholm, og I kommer her. Og hvordan er det, I ser ud? I har jo knap nok klæderne på kroppen. Enevold så omkring i salen. Da hans øjne mødte Christine, stod han op, strakte hende sine arme i møde og for hen mod hende. Der er hun, så er alting godt. Jeg kommer der vist tids nok. Du skal blive fri, blive frelst, min egen Christine. Her er jeg jo, græd blot ikke mere. Hvad er det, I har for med hende? Vedblød han heftig. Hvad kan I sige hende på? Hun er en ærbar, skikkelig pige. Det vil jeg svoret for Gud og hellig mand. Hvem kan beskylde hende for trolddom? Hun er fri, ikke sandt, Claus Brock? I er for klogen herre til at tro på slidt. Jeg lå syg derhjemme. De har pint og plaget mig, tvunget, tigget, bedt mig til at glemme dig og tage den herremands datter nede fra Vejle, da de sluttede mig inde. Derfor kunne jeg ikke komme. Men så spurgte jeg din nød, hvad du led, hvad de skarnsmennesker sagde dig på. Jeg flygtede, sprang ud af vinduet. Her er jeg, nu skal alting blive godt. Han knælede ned for hende, greb hendes hånd og kyssede den. Først da han drog den tilbage fra sine læber, så han blodet, der løb ned af de knuste fingre. Han sprang op som en rasende og for ind på birkedommeren, der tvivlrådet og forlegen så hen på Claus Brock. Hvad har I gjort ved hende? Råbte Enevold. Gud fordømme jer alle til håbe. I har pint hende, knust hendes hvide små fingre. Det har I våget. Hvem har befalet det? Vedblev han og for ind på Claus Brock og greb ham i skulderen, mens hans øjne lynede, og at hvert træk i hans ansigt vidnede om en rasende harme. Hvem har befalet det? Hvad griner du af? Tal, eller jeg kvæler dig. Jeg vil vide, hvordan det her er gået for sig. Ved du af, at jeg holder af hende? At hun er det reneste, det uskyldigste, mine øjne har set i denne verden, og I piner hende. I knuser hendes hænder. Claus Brock stønnede under Enevolds greb. Hans fede ansigt blev blodrødt, mens han kæmpede for at gøre sig fri. Men den syge holdt ham fast. Herremanden følte hans hede ånde i sit ansigt, så hans funklende øjne og sammenbitte tænder. Claus råbte om hjælp. Sandemændene kom til og drog Enevold fra ham. I dette øjeblik gik døren op. Der kom en høj herre ind, fuldt af tre tjenere. Der har vi ham, råbte han i døren. Min stakkels ulykkelige søn. Hvad er det, I gør ved ham? Våger I slyngler og lægge hånd på en adelig junker og herre? Det, de gør, er velgjort, råbte Claus. Han var i lav med at kvæle mig. Skaff os bare fri for det gale menneske. Han kommer her og krænker rettens værdighed og majestæt. Han løb fra os derhjemme, forklarede faderen. Han lå syg og værkbruden i sengen. Ingen anede, hvad han havde for, før folkene så ham jage ud af gården på en usadlet hest. Det vil volde hans død, dette. Han er vort eneste barn, og jeg er en stakkels ulykkelig fader. Men det er alt sammen hendes skyld. Den forbandede kvinde der, hun har forlokket ham ved sine djævelske kunstner. Det er hende, han tænker på. Hende, han ligger og drømmer om, når feberen griber ham. Hør, Claus Brock. I er min gamle ven. Vil I gøre mig noget til gode, så sørg for, at vi får den pige dømt, at hun ikke volder flere ulykker. Kan mit vidnesbyrd gøre noget dertil, så sværger jeg på min sagelighedsed, at vor Enevold var rask og frisk, og sine forældres glæde lige til den dag, han fik hende at se. Hun koglede for ham. Hun forlokkede ham. Til hende red han ned. Så mødtes de i skoven og på den brune hede. Se nu, hvad hun har gjort ham til. Han synker sammen. Hovedet falder ned på brystet. Han ryster og bæver som et espeløv. Har du ikke en seng, vi kan lægge ham på? Kom i slyngler derhenne og hjælp os ham ud. Enevold var faldet ned på bænken. Hans hele legeme skælvede. Da tjenerne bar ham ud af stuen, prøvede han på at gøre modstand.
men lod det bero med at udstøde klagende suk og stiger hen på Christine med et udtryk af smerte og fortvivlelse. I det Claus Brock er der kom tilbage, stillede han sig hen foran Birkefoden med en vigtig talende mine. Denne gang blev han forstået. Foden rystede på hovedet og udbrød. Jeg kan se, hvad noget i herren mener, og jeg må give ham ret i dette, som i alt andet. Nu har vi da ikke yderligere vidnesbyrd behov. Jeg har kendt herr Junker Enevold fra den dag, han var den fejreste kal på hele egnen, stor og stærk at se til, og nu knuger sot og værk ham, så man kan tælle de timer, han har tilbage. Alle vidner er imod denne onde kvinde, om noget i herren vil. Jeg må fange lidt an igen med de to små fjeld. Det er min skriver derhjemme, så sindrigt har lavet til dyds og sandheds fremme. Så tænker jeg også nok, at jeg skal få hende til at bekende. Anden gang de kommer i klemmen, går det altid lidt nemmere. Lad mig først tale lidt med hende, sagde Claus Brock. Christine, rejs dig og kom hen til vinduet. Christine syntes at vågne af en dyb drøm, da hendes navn blev nævnt. Hun så i vejret, gyste og gik ligesom modstræbende hen til det afsides vindue, hvor herremanden stod og ventede på hende. Hør nu, Christine, udbrød Claus dæmpet. Du ser, hvad der er sket. Du ved, hvad der kan vente dig. Men jeg er en ærlig og gudmodig mand, og jeg føler medynk for dig i alt, hvad jeg kan. Vil du blive deroppe hos mig, på herregården, og gøre mig til behag i alle måder? Jeg er ikke så vanskelig af mig. Så skal jeg se at lægge et godt ord ind for dig hos dommerne. Jeg skal holde af dig, lille rare Christine. Det kan man nok, fordi ens skæg er gråt. Du skal få de dejligste klæder, som findes i denne verden. Nå da, silke og fløjl, sølvbroder og safran. Vi skal ride fra den ene gård til den anden, spise, spille og dundre så langt dagen er. Vil du? Betænk dig dog, du rare lille pige. Jeg skal heller ikke give dig bort, når jeg bliver ked af dig. Det forbander jeg dig til. Du skal få det deroppe, så ikke den bedste adelsfrue i kongens rige og lande har det bedre. Du ser så politisk på mig. Jeg forstår dig godt. Du siger ja. Nu går du hen og sætter dig på din plads igen. Så skal jeg spille med det bæst, den birkefode, så både han og de 15 togsmænd siger dig frank og fri for alt. Hvad du? Claus Brock smilede triumferende. Han var overbevist om endelig at have vundet sejr. Christine svarede ham ikke et ord. Hun stod tavs og bøjede foran ham. Kun en eneste gang så hun i vejret og lod sine store øjne hvile på ham. Han forstod ikke det udtryk, der lå i dem. Og dog var det meget talende. Da Claus Brock tav, vendte hun sig bort fra vinduet og gik hen til bordet. Hun standsede foran birkefoden, hævede det bøjet hoved dristigt, frit og udfordrende. Aldrig havde hendes øjne strålet livligere. Hendes læber dirrede, som om det kostede hende møje at få ordene frem. Der behøves ikke videre vidnesbyrd, sagde hun højt og tydeligt. Jeg tilstår alt. Jeg er en heks. Døm mig nu, som I ville. 8 dage senere blev Christine brændt på Solbjerg Bakke. Slut på En heks fra Solbjerg af Kajt Edler. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal, lydbog.com. Klokkestøberen. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Klokkestøberen. Lydbog efter fortælling af Sophus Bauditz. Gyldendalske Boghandel, Nordisk Forlag, København og Christiania, 1905. Indlæst af Christoffer Hundsdal, lydbog.com, 2006. Der var falden sne over den gode stad Nürnberg. Jævnt og tæt var den falden, dækket i tykke lag alle de stejle røde tage, krængede sig som et tungt, bristefærdigt tæppe ud over deres rand og lå som blød filt over de snævre gader. Himlen var så mørk, så vinterlig sorteblå, at røgen fra de smalle skorstene tog sig helt lys ud på den baggrund, og lige i vejret stod den, som osen fra et slukket lys,
Til det var blikstille. Det var tomt i gaderne. Vel sandt, det var tidligt på morgenstunden endnu. Men for et par århundreder siden stod man op længe før daggry. Så det var ikke sengen, der holdt folk hjemme. Det var vejret. De, der ikke havde noget bestemt at gå efter, blev kønt hjemme og skyndede på varmen inden døre. Der kom endelig en. Han drejede om hjørnet henne ved kirken og gik så med stadige skridt ned ad en sidegade. Han frøs. Det var åbenbart. For hatten havde han trykket godt ned over ørerne, og pelskraven på kappen var slået helt op, så man ikke så synderligt andet af ansigtet end den spidse næse og det spidse skæg. Men samtidig med, at han således åbent vedkendte sig, at kulden var ham ubehagelig, viste han dog en synlig bestræbelse for i gang og holdning at hæve sin værdighed, selvom ingen så det. Det var den fornemme Wolfgang Strobel, stedens første rådsherre, eller losunker, som det kaldtes. Han skulle hen til klokkestøberen Veit Altdorfer, for på embeds vegne som medlem af rådet at overvære støbningen af den store klokke, som Sankt Lorenz menighed havde bestilt til deres kirke. Og desuden var der overdraget ham et andet tillidsværv, som gjorde hans nærværelse ved højtideligheden mere end nødvendig. Den rige Wenzel Guldenmund, hans ven og tidligere kollega, var nylig død og havde indsat ham til fuldbyrder af sin sidste vilje. Blandt de testamentariske bestemmelser var der også den, at den ikke ringe sum præget i sølv, der omhyggeligt var lagt til side i en pung for sig, skulle anvendes til at blandes i den malm, hvoraf den nye klokke skulle støbes. Det var jo nemlig en almindelig tro, at tilsætning af et ædelt metal forhøjede klangen betydeligt, og derfor en Gud velbehagelig gerning at anvende nogle af sine midler i sådan øje med. Som eksekutor testamenti skulle nu Wolfgang Strobel personligt nedlægge den afdødes børs i den smeltede masse. Tårnoder slog 7:45, og lyden af slagene drønede midt i stilheden ud i den tunge luft, så et par graver, der sad på en trappet gavl og gjorde sneen endnu mere hvid, end den var i forvejen, pludselig fik travlt, lettede klodset på vingerne, og arigt skrigende fløj hen over tagene. Wolfgang Strobel kiggede akkurat så meget op, at han kunne se den løsrevne sne, som fine dun drøsse ned fra gavlen, hvor graverne havde siddet. Men forresten så han hverken til højre eller til venstre, men gik sin lige vej, uden at lægge mærke til manglende blik, fulgte hans statslige skikkelse bag de halvtøede, blyindfattede ruder. Han havde allerede så tidligt det end var, haft ærgelsen på morgenstunden. Det var ikke undgået hans skarpe faderøje, at Anna, hans eneste barn, i længere tid havde set mildt til hans Altdorfer, klokkestøberens søn, der ikke forsømte nogen lejlighed til at nærme sig hende, eller i afstand at sluge hende med øjnene. Men at det var kommet så vidt som det var, det havde han dog ingen anelse haft om. At tænke sig, at den opløbende klokkestøberdreng havde haft frækhed nok til at forære hans Anna en skuepenge med Sankt Georg og dragen på, som hun oven i købet bar en lise om halsen. Den var ikke engang af guld. Det var simpel tombak. Mere havde den prakker formentlig ikke haft råd til. Men at Anna... Ja, det var godt, man havde øjnene med sig. Han syntes nok straks i morges, at hun havde en snor om halsen under den krusede krave. Da han så tog i snoren og trak til, hang corpus delicti der. Jo, det var rigtig opbyggeligt. Han havde ikke engang givet spørge, hvor hun havde den fra. Men det gjorde os da heller ikke nødigt, for hun var blevet så rød som blod og var faret ud af værelset. Hans datter og Veit Altdorfers søn. Det var ikke for det. Altdorfer var anset i sit fag, og penge manglede han nok heller ikke, sagde man. Men for det første havde der for gammel tid været dem noget imellem, og for det andet viskede man så meget i krogene om klokkestøberens ærlighed. Nå ja, ærlighed og ærlighed, men alligevel, et godt navn havde han ikke. Anna kunne egentlig have haft godt af et livfuld hug, kunne hun. Det vil sige, han undte naturligvis hellere hans Altdorfer at have fået det. Nå, der stod han selv i faderens port og gjorde sit skråbud. Wolfgang Strobel værdigede ham ikke et blik, men gik ind ad porten, ind i gården og hilste på de forsamlede. Herinde var der fest i luften, det var tydeligt. Alle de indbudte mødte højtidsklædt, og klokkestøberen og hans venne havde splinter nye gule skødskind over den sorte dragt. Nu skulle det jo også fuldendes, hvad der i lange tider var forberedt. Og meget havde der været at gøre, det vidste enhver. Først var der ude i gården, under det hælende halvtag, blevet gravet et stort hul. Støbegraven.
og i den var der muret og klinet en støtte, kernen, svarende til klokkens hulhed. Da så den var tørret i luften, og ved ild, var digten blevet lagt på. Et lag af aske og ler, svarende til selve klokkens legeme. Det gik ikke så hurtigt som med kernen. Til på digten måtte i voks anbringes alle de latinske bibelsprog, der skulle smykke klokkens yderflade, og navnene på menighedsforstanderne, der havde bestilt den, samt navnet på den fromme testator, Wenzel Guldenmund. Og først efter at alt dette var sket, havde man kunnet skride til at danne den yderste, massive lerform, mantelen. Da så den, også ved anvendelse af ild, var gennemtørret, blev den ved hjælp af et trisseværk hejst op af støbegraven, og digten taget af. Mantelen sænkedes atter forsigtigt ned, så at den kom til at stå akkurat i samme stilling som før over kernen. Og mellem denne og den ydre form var altså et tomt rum. Det som før indtogs af digten, og som nu skulle udfyldes af malmen. Natten igennem var der blevet fyret i den store smelteovn. Svendene havde ikke fået blund i øjnene. Men nu var alt også klappet og klart. Og man havde kun at vente på Wolfgang Strobel, klokkestøberen. En mørkt tavs mand, der aldrig så lige på nogen, og som efter hvad der sagdes, ikke skulle være god at have til fjende, hilste med kold høflighed på den fornemme rådsherre, der forresten heller ikke så op, da han ved et nedladende nik gengældte Veit Altdorfers ordknappe velkomst, og blot spurgte, hvor han kunne kaste Wenzel Guldenmunds sjælegave ned i malmmassen. Altdorfer pegede på et af de snævre murede rør, der i skrå retning førte ned til smelteovnens bund. Af dem var der altid flere, eftersom man først efterhånden beskikkede det flydende kover med tindet, og i reglen plejede at tilsætte dette samtidig fra flere sider af ovnen. Det rør klokkestøberen pegede på, var i betragtning af, at det skulle føre ædelt metal, prydet med en krans af tørret mos. Og foran det var der stillet en skammel, som rådsherren kunne træde op på. Wolfgang Strobel tog en stor pung med et stort sejl frem af kappen, og hjulpen af Altdorfer, der rakte ham sin hånd, gik han op på forhøjningen. Alles øjne var rettet mod ham, som han stod der foran ovnen, klart belyst af det rødgule skær fra fyrgraven nedenunder. I den hellige treenigheds navn, sagde han, brød han sejlet og lod indholdet af pungen forsvinde ned i det sodede rør. Mester Altdorfer hjalp ham ned, men da han trådte tilbage i de andres kreds og atter stod uden for flammeskæret, var det påfaldende, så bleg han var. I da ikke dårlig, spurgte en, men han slog det hen og svarede, at det kun var den stærke overgang fra kulden til varmen. Nu var det Altdorfer, der spillede hovedrollen. Han tog en jernstang og stillede sig hen foran ovnen. I den hellige treenigheds navn, sagde han også, men kun halvhøjt. I samme øjeblik støttede han med jernstangen lerproppen ind i ovnen, og ud vældede den flydende masse, vislende og sydende, gennem støberanden ned i formen. Alle ved et skridt tilbage, ikke blot fordi den stærke strålevarme slog dem, men også fordi de uvilkårligt blev grebet af det ejendommelige syn. I en sammenhængende lysende stråle fusede malmen ud. Det var som indestængte dæmoniske kræfter, der med ét havde sprængt sig til friheden, og nu ville bruge den. Hervene, brændende, hvor de for hen. Over den hvidglødende stråle bølgede en underlig gulgrøn lysende røg. Man behøvede ikke meget en fantasi for herinde i det snævre rum på den kolde, mørke vinterdag og få et indtryk af det som en heksegryde, hvis djævelske indhold kogte over randen. Til synet kom så lyden. Bullerne, øredøvende som vand, der falder højt oppefra, styrtede malmen ind i formen, og man hørte den koge dybt under sig, og greb sig selv i at nære en ubestemt frygt for, at alt med ét skulle springe, og vulkanen dernede slynge lermassen i vejret. Men mantelen var spændt fast i jernbånd. Den holdt troligt på, hvad der betroedes den, og kun når damplærerne banede vej til et af lufthullerne for oven, kunne der stå genskin, som er en springende, glødende boble. Da støbningen var forbi, og de forsamlede var gået hver til sit, havde klokkestøberen og hans svende foreløbig ikke andet at gøre end roligt at vente, til klokken var blevet fuldstændig afkølet. Det kunne den imidlertid under ingen omstændigheder være før den følgende dag, så det var der åbenbart ikke for at bryde hul på mantelen og se om støbningen var lykkedes, at Veit Altdorfer om aftenen, da hele huset sov trygt oven på det sidste døgns anstrengelser, tændte en hornlygte og forsigtigt listede ud i gården.
Nå, han ville vel kun til sin beroligelse kaste et blik på støbegraven, inden han lagde sig. Og nej, han gik slet ikke hen til støbegraven. Han gik til smelteovnen. Lygten satte han på den forhøjning, hvor Wolfgang Strobel havde stået om morgenen, og med en hammer slog han et par faste slag på bunden af det rør, hvis åbning endnu var prydet med moskransen, fik en sten løsnet og taget ud, og strakte så hånden ind. Han greb om noget, der klirrede, tog det til sig, kastede det hurtigt i en pose og så sig sky omkring. En gang til strakte han hånden ind i røret, følte sig godt for og fandt at der noget, der klirrede, og fik også det i posen, tog lygten og gik ind i huset, lige så lydløst som han var kommet. Hvad Veit Altdorfer havde gjort, var ikke noget, han selv havde æren for at have opfundet. Det er i hvert fald et gammelt savn, at mange klokkestøber forstod at beholde det sølv for sig selv, som fromme sjæle skænkede til støbningen, i det røret, hvor igennem det nedlådes, slet ikke ført ned til smelteovnen, men var lukket fra inden. Og det er et savn, der i høj grad bestyrkes ved den omstændighed, at senere tiders omhyggelige analyse af klokkemetallets sammensætning ikke har kunnet påvise det ringeste spor af sølv i blandingen. Det var der heller ikke første gang Veit Altdorfer på denne måde havde gjort så ulovlig fordel. Men når folk ikke havde nogen rigtig tro til hans ærlighed, så var det dog næppe, fordi de havde nogen anelse derom, men kun af en instinktmæssig følelse, og fordi det almindeligt sages, at han, når der leveredes ham gammelt metal til støbning, tilvendte sig en betydelig del af det, under påskud af, at det var svundet ved smeltningen. Da Altdorfer var kommet ind i sit eget lille kammer, som andre sjældent eller aldrig fik lov til at betræde, låsede han omhyggeligt døren efter sig, lukkede lygten op for bedre at se, satte sig ned og væltede posens indhold ud på bordet. Men ikke så snart han havde kastet et blik på de klirrende mønter, før han sprang op og med et forbitrelsen udbrud slog i bordet. Den ugudelige kaltring, stønnede han. Åh, jeg arme mand, plukket og bedraget, bliver man på alle måder, og så oven i købet af ham, den forbandede rådsherre, som altid pukker på sin ærlighed og sit gode navn. Han, der i sin tid var skyld i. En skurk. Klokkestøberens harme var for så vidt forståelig nok, som det viste sig, at der ikke havde været mere sølv i pungen, end der var i klokken, men kun kovermønter, regnepenge og et ubrugne nøgleskilte. Han ragede omkring mellem dem rystende på hænderne og følte på dem, som om han ikke ville tro sine øjne. Men han fik troen i hænderne. Ikke en eneste sølvmønt havde forvildet sig ind mellem kovret. Veit Altdorfer kom ikke i seng den nat. Snart gik han op og ned. Udstødende dæmpede forbandelser. Snart satte han sig hen ved bordet og støttede hovedet i hænderne. Grundet på hævn og fnysede af forbitrelse. Det var ikke så meget det, at han gik glip af en påregnet gevinst. Det kunne han endda bære, skønt et hvilket som helst tab jo er en sorg for en havesyg sjæl. Men under udførelsen af en forbrydelse at blive overlistet af en anden, der er lige så snedig og derved gør ens eget bedrag resultatløst. Det er selvfølgelig langt hårdere, end det er for en ærlig mand at blive taget ved næsen af en kæltring. Frem og tilbage tænkte klokkestøberen, vejede den ene mulighed mod den anden og forkastede dem efterhånden. Skulle det være en fælde, som hans gamle arvingsmand, rådsherren, havde stillet ham? Skulle han have fået en anelse om, at sølvet næppe nogensinde kom i klokken? Og ville han nu i morgen møde frem og bevise? Snak. Hvordan skulle han kunne bevise noget? Nej, det var simpelthen et bedrag. Et lumpent bedrag. Wolfgang Strobel havde selv beholdt de blanke dalere, som Wenzel Guldenmund havde bestemt til klokken, og i stedet for dem havde han lagt kårskillingerne i. Tvi ham, den sorte sjæl. Og dog, der var jo en mulighed. En forbistret mulighed, som Veit Altdorfer ikke kunne blive helt kvit. Det kunne jo tænkes, at pungen fra begyndelsen af virkelig ikke havde indeholdt andet end det værdiløse kram, der lå på bordet foran ham. Sejlet for den var jo ubrudt, dengang Wolfgang Strobel tog det frem. Skulle Wenzel Guldenmund ved en ubegribelig fejltagelse have lagt kobberet i? Eller skulle han? Det var rigtig nok ikke rimeligt. Men tænkte skulle det dog. Skulle han have gjort det af ondskab mod ham, Veit Altdorfer? Skulle gammel Wenzel have fået nys om,
at der var gået adskilligt mere end nødvendigt med af det metal, som han i sin tid havde leveret klokkestøberen, dengang han lavede den store gravplade over hans hustru, og var det nu en slags hævn, som den døde havde taget over ham? Nej, umuligt. Det forudsatte en viden, der var utænkelig. Men alligevel. Resultatet var og blev, at klokkestøberen, skønt han i grunden var, og ville være overbevist om, at han var blevet bedraget af Wolfgang Strubel, dog ikke engang havde den tilfredsstillelse og kunne rette sin forbandelse og vende sit had mod denne alene, men måtte stykke det ud og fordele det på to, uden bestemt at vide, hvem der egentlig fortjente det, den levende eller den døde. Kapitel 2. Da mantelen var slået i tu, stod den matblanke klokke uden lyde. Ved solide kæder i kronen hejsedes den op af støbegraven, og nu begyndte afpudsningen. Et arbejde, der vel tog tid, men som man altid udførte med en vis fornøjelse. Til nu havde man jo sikkerhed for, at værket var lykkedes. Man lagde kun sidste hånd på det. Veit Altdorfer viste dog ingen glæde. Tværtimod. Han blev dag for dag mere indesluttet, talte knap til folkene og så jævnligt hen for sig, som om han søgte nogen eller noget, der ikke var til stede. Rent galt med ham blev det, da han en middagstund havde givet møde på rådhuset, hvor han skulle have forskud på betalingen for klokken, og der havde måttet modtage beløbet af den stolte Wolfgang Strubel, der knejsede som en fyrste mellem de andre rådsherrer. Der sad han, forbryderen, anset og hædret, og den eneste, der vidste besked om hans færd. Han måtte tige og bukke for ham. Den eneste, der ved sin tale kunne bringe ham i bødlens hænder. Han måtte med tak kvittere for den sum, rådsherren hånligt skød hen til ham, og nøjes med at se ham trodsigt spørgende ind i øjnene. Men han slog ikke engang sit blik ned. Skulle han da være uskyldig? Den tvivl. Den tvivl. Og så at vide, at man aldrig kunne få den løst, og at man selvom det skete, dog aldrig kunne gøre brug af sin viden. Det var til at blive afsindig over. Der var forresten en til i klokkestøberens hus, som også pinte sig en hemmelig sorg. Det var Veit Altdorfers søn Hans. Ikke så meget som et glimt havde han set af Anna Strubel siden hin dag, kort før støbningen, da han gav hende den lille skuemønt, som hun straks havde trukket på en lise og hængt om halsen. Kom han forbi huset, hvor hun boede, var hun aldrig mere ved vinduet at se. Aldrig mødtes deres veje. Ja, selv i kirken vidste hun sig ikke. Hendes fader måtte sagtens have mærket noget og holdt hende nu under streng bevogtning. Hende vendte sig åbent og ærligt til ham, den rige, stolte Patricia. Derom kunne der ikke være tale. Og så led da den stakkels Hans i tavshed, uden at åbne sit hjerte for nogen. Hvem skulle han også have talt til? Søskende havde han aldrig haft. Fuldtro venner heller ikke. Og moderen, den stille fromme kvinde, som han holdt sig inderligt meget af, var død, mens han endnu var barn. Så han havde bestandigt nærmest været henvist til faderen. Men mellem dem var der ingen fortrolighed. Klokkestøberen havde med strenghed opdraget sit eneste barn og gjort ham til en dygtig håndværker. Men dermed var også alt sagt, hvad der kunne siges om faderens forhold til sønnen. Som der vel imidlertid hos et hvert menneske, hvor fordærvet det end var, huses noget godt, rummes en virkelig følelse. Således kunne det også siges til Veit Altdorfers ros, at han bestandigt havde våget over ikke at give sønnen forargelse, og omhyggeligt havde skjult enhver mislig handling for ham. Han ville ikke behøve at skamme sig for sit eget barn, og lige så lidt som Hans derfor vidste noget om det påfaldende svind ved omsmeltningen, lige så sikkert var det, at Veit Altdorfer heller aldrig kunne have tænkt sig at indvie sønnen i den snille indretning af det rør, hvorigennem præget og forarbejdet sølv kastedes ned før støbningen. En aftenstund sad Veit Altdorfer, som han så jævnligt gjorde, alene i sit kammer, og pirrede sin egen forbitrelse ved betragtning af de forskellige kobbermønter og ubrugelige metalstumper, som Wenzel Guldenmund testamente havde beriget ham med. Han havde omhyggeligt gemt dem alle sammen under lås og lukke. Det var jo beviserne på rådsherrens formentlige brøde. Og selvom han ikke kunne bruge dem, så opildnede det dog hævnfølelsen for ham at se på dem. Hans kom ind ad døren, uden at faderen mærkede det, før han stod bag ved hans stol, og skønt Veit Altdorfer i en hast skrabede kobberet sammen
og så godt det lod sig gøre, dækkede de med hænderne, fik Hans dog noget at se. Dette noget var en lille gul skuemønt med øsken i, der var blevet liggende åbenlyst på bordet. Og ret, som om det var det kosteligste i verden, for Hans til, greb den og så på den, som om han havde tabt næse og mund. "Hvor har du fået den fra, fader?" stammede han. "Hvor tør du sådan liste dig ind? Og komme bag på mig," råbte Altdorfer. "Gå din vej, men giv mig mønten der." "Fader, vær barmhjertig og sig mig, hvor I har fået den fra." "Hid med den." "Nå, bliver det til noget?" Det anstod en ærbar jomfru havde givet ham at forstå, at hun delte hans følelser. De havde jævnligt mødt hinanden og talt sammen i tugt og ære, og sidste gang det var sket, havde han givet hende skuepenge, som hun havde lovet at bære til pant på deres kærlighed. "Nå, og så?" spurgte Veit Altdorfer. "Ja, så vidste Hans ikke mere. Men han ville jo netop spørge faderen, hvordan." "Ingen spørgsmål. Du ved, jeg ikke siger mere, end hvad jeg vil." Det vidste Hans alt for vel. Han sukkede og tav. Klokkestøberen sad et øjeblik, så hen for sig med tindrende sejrstolte øjne. Men pludselig kom tvivlen igen under en ny form, og i en urolig tone sagde han: "Hvor kan du forresten påstå, at det netop er den skuepenge, du har været tosset nok til at give Anna Strubel? Der er jo hundreder af den slags." "Jo," svarede Hans, end mere forlegen. "Jeg ridsede et AS under billedet af Sankt Georg, og det AS så jeg før, da den lå på bordet." Veit Altdorfer slog ned mellem kobbermønterne som en glente mellem fjerkræet, greb i febrilsk spænding skuemønten og så nøje på den. "De har sin rigtighed. Du kan gå." Og Hans gik. Nej, hvor trak klokkestøberen vejret frit. Nu havde han jo den vished, han havde søgt. Vished for, at den store låsunker, rådsherren, og ingen anden var skyldig i det underslæb, der kunne koste ham livet. Og det var ikke blot hævntørsten. Det gamle had, næret ved nye forsmedelser, der gjorde, at han indvendigt jublede. Det var tillige den plebejerske natur, der frydede sig over at se storhedens nimbus svinde fra en af stadens mægtige. Det var forbryderen, hvis selvfølelse voksede nu, da han så hæderlighedens repræsentant stillet i niveau med ham selv. Hvordan det egentlig var gået til, at søndens festegave var kommet i Wenzel Guldenmunds pung, vidste Veit Altdorfer selvfølgelig ikke. Men et var nu givet: at Wolfgang Strubel måtte have åbnet denne, og at det sejl, der havde været for, da den senest var blevet tømt, følgelig måtte have været falskt. Og så betagen kan et menneske være af en alt andet beherskende tone, at klokkestøberen i lang tid kun triumferede over nu endelig at stå ved målet, at have skaffet beviset, der kunne styrte rådsherren fra magtens tinde, og slet ikke tænkte på, at han, når alt kom til alt, ikke var et skridt videre, eftersom han jo ikke ville kunne tale uden at røbe sig selv. Da så den første rus var forbi, og bevidstheden om hans egen afmagt meldte sig med ubønhørlige krav om at respekteres, der var Veit Altdorfer igen en slagen mand, der følte sig til mode som et rovdyr, der vel ser, at det kan styrte sin modstander i afgrunden, men også ved, at det, når springet våves, selv må følge med. Som det imidlertid ikke sjældent hænder, at en forbryder i blind hævnlyst angiver en af sine medskyldige, og frivilligt stiller sig selv blot, når han kun kan ramme den anden, således var klokkestøberen også mere end en gang i de nærmeste dage fristet til at tage kobbermønterne og skuepengene i hånden og gå op på rådhuset og fortælle, hvordan det hele var gået til. Han syntes, at det, og det alene, kunne give ham ro. Og det fik så at gå med ham selv, hvordan det ville. Men når han dog ikke gjorde det, så var grunden hertil vel for en del frygt. Men også den, at der som ved en pludselig indskydelse åbnede sig ham en udsigt til at anden vej at ramme rådsherren. Og til denne udsigt klyngede han sig med hele sit håb og i febrilsk tillid. Han kaldte Hans for sig og spurgte på sin sædvanlige korte måde: "Er du fast bestemt på at ville ægte Anna Strubel? Hende og ingen anden?" Hans, der ventede sig en storm, måtte samle alt sit mod, før han kunne svare: "Ja, fader, men du må ikke." "Det er godt. Tag din søndagsdragt på og kom så ind i mit kammer." Hans vidste hverken ud eller ind,
men gjorde, som der blev sagt. Nu går du hen til rådsherren, sagde Veit Altdorfer, og begærer med mit vidne og vilje datteren til ægte. Hans ville komme med indvendinger, men faderen vedblev. Skulle han så, som ventligt er, vise dig døren, tager du denne frem. Her rakte han sønnen skuemønten, viser ham den, men giver ham den ikke, og siger, at Wenzel Guldenmund sender ham den tilbage med flittig hilsen, og spørger, om han ikke nok for den skyld giver sit minde. Du kan tilføje, at taler den ikke nok til din fordel, så skal Veit Altdorfer tale. Men ved da ikke hellere gå selv, og straks tale min sag, bad Hans. Jeg kan ikke begribe. Du gør, som jeg har sagt. Skynd dig blot. Med banken i hjerte kom Hans ind til rådsherren. Og hvordan han egentlig fik sin bøn fremstammet, det vidste han ikke rigtig selv bagefter. Men det gik ganske rigtigt, som faderen havde tænkt sig. Wolfgang Strobel lod ham næppe tale ud, før han hånligt afviste bejleren og bød ham pakke sig. Hans havde nu mest lyst til at løbe fra resten, men komme hjem uden at have opfyldt faderens bud, turde han heller ikke. Og så viste han da med angst og bæven rådsherren den lille skuepenge og overbragte den gådefulde hilsen. Ordene måtte være i besiddelse af en sælsom kraft. De som ramt af lynet stod den mægtige mand foran ham, blev hvid som et lagen og måtte støtte sig til panelet. Havde grafen åbnet sig, og var Wenzel Guldenmund steget op ad den, for at drage Wolfgang Strobel til regnskab for den måde, han havde forvaltet hans bo på. Han kunne ikke være blevet mere rystet, end han blev det nu ved synet af denne lille blanke tingest. Den, som han hin morgen havde taget fra Annas hals, og som han, for at bringe den ud af verden, havde lagt i pungen sammen med alt det andet ravelse, han fyldte den med, dengang satan i en ulyksalig stund fristede hans sjæl, så han, for de usle sølvpenges skyld, var blevet en misseæder, der brød sejl og forvanskede betroede midler. Den lumpne skuemønt, som han troede begravet i den store klokkes malmlægeme, den så han nu atter helt og holden for sine øjne. Det var jo et mirakel. Men Wolfgang Strobel troede alligevel ikke på, at der sådan skete mirakler ved højlys dag i den gode stad Nürnberg. Da han havde besindet sig et øjeblik, var han også på det rene med, hvordan miraklet måtte være gået til. Han vendte sig roligt om til Hans og sagde, jeg forstår ikke et ord af den galmandstale, du her fører. Hvad er meningen med det hele? Det ved jeg ikke selv noget i, herre, svarede han med så meget troskyldighed, at rådsherren straks var klar over, at han talte sandhed. Det er dit held. Gå din vej og sæt aldrig mere din fod over min tærskel. Din fader kan du hilse og sige, at når det bringer en i galgen at tale, så tiger man nok. Skynd dig hjem med den besked. Fortvivlet kom Hans hjem og berettede udfaldet af sin sendelse. Alt hvad faderen havde pålagt ham at sige, og den hele scene hos rådsherren, var for ham som en forvirret drøm, hvoraf han intet forstod. Men vil du da ikke gå hen og tale for mig nu, fader, sagde han til sidst. Det lovede du jo, hvis alt andet glippede. Klokkestøberen blev askegrå i ansigtet, og gik uden at svare ind i sit kammer. Han havde vel nok kunne forudse udfaldet. Man havde dog, som man så ofte gør, lige til det sidste bevaret et forfængeligt håb om, at det utrolige skulle ske. Klokken var for længst færdig. Kort før påske blev den bragt hen i Lorenzkirkens tårn og hejst op på sin plads. Kneblen blev hængt i, men omviklet med et uldent tøj. De før påskedag skulle klokken ikke lade sin stemme runge ud over staden. Påskemorgen kom med let lyseblå luft, med gylden sol og med kolde skygger. Inden døre var alt i travl virksomhed. Man nød dagren, eller pyntede sig til kirkegangen. Nu begyndte det at kime fra de mange tårne, og i Lorenzkirkens nabolag lyttede man nysgerrigt efter den nye klokke. Jo, det var den. Stærke, dybe toner drønede ud fra glamhullerne, og en ejendommelig ren klang havde de. Det var tydeligt, at Wenzel Guldenmund ikke havde sparet på sølvet. Men glæden varede kun kort. Pludselig var det, som om klokken blev hæs. Dens klare røst tilsløredes, og kun en lyd, som af hans brugen kedel, trængte fra tårntinden ud over tagene. Klokkeren, som drog i rebet, blev hyggelig til mode og holdt op med kimningen. Men fra de andre kirker vedblev den længe endnu, og dermed måtte Sankt Lorenz menighed den dag lade sig nøje.
at der efter gudstjenesten var meget en tale blandt kirkegængerne om den nye klokke, der så pludselig havde tiget af en selvfølge. Der blev mumlet alle hånde om Veit Altdorfer, som jo alle dage havde været lidet afholdt, og man vidste at fortælle, at han i den allersidste tid havde været helt menneskesky og stundom næsten vanvittig. Det måtte naturligvis hænge sammen med, hvad der var hent i dag. Han havde solgt klokkens klang og sin egen sjæl til Satan, og nu ventede han vel på, at skyldneren skulle hente det sidste af sit tilgodehavende. Veit Altdorfer havde været på vej til kirke, dengang hans klokke forstummede. Men da dette skete, var han standset i samme nu, havde lyttet et øjeblik, og var derpå, mere lige et genfærd end et menneske, kommet styrtende hjem til sit. Der havde han lukket sig ind i sit værelse. Ville ingen se, og intet nyde. Hans og den gamle tjenestepige prøvede et par gange, med gode ord og indstændige bønner at skaffe sig adgang. Men det var forgæves. De fik intet svar. Det blev aften. En kold, mørk aften. Folk tænkte allerede så småt på at gå til ro, da de pludselig opskræmtes ved en dæmpet ringen oppe fra St. Lorenz kirkens tårn. Det var den sprukne klokke, der rørte sig. Det var ikke til at tage fejl af. Men efter et par uhyggelige klemt, der blev svagere og svagere, døde lyden hen, og alt blev atter stille. Var der ild løs? Eller havde en fræk hånd i kådhed våget at drage i rebet? Man ilede til tårnet. Døren stod åben, og forsynet med en lygte steg et par mand op ad stigerne, og havde nær tabt fodfæstet af forfærdelse over det syn, der viste sig for dem. 10 klokkestøberen hang i rebet. Han havde slået en dobbelt lykke om sin hals, og den klemten, man havde hørt, var fremkommet, da han fra stigen havde gjort springet ud i tårnrummet og ind i døden. Hans øjne stod helt åbne og stirrede rædselsfuldt ud fra det indfaldende blåsorte ansigt, men han var stendød. Der var ikke andet at gøre end at skære ham ned. Veit Altdorfer blev jordet som selvmorder i en krog af kirkegården. Uden salmesang, uden jordspåkastelse. Hans venne bar ham, og efter kisten gik den grædende Hans. Men Wolfgang Strobel, den store rådsherre, var med i det lille følge og var stærkt betagen. Det kunne ingen forstå, allermindst Hans. Han bevægede sig i det hele taget efter faderens død i en kreds af mystik, som, hvor meget han end var blevet rystet af, hvad der var sket, dog lagde stærkt beslag på hans tanker. Inde i Veit Altdorfers værelse lå nemlig en pakke med udskrift: At åbne efter min død. Og da Hans brød sejlet, fandt han indeni en skrivelse til ham, og et andet tungt forseglet brev uden udskrift. I brevet til Hans stod de mærkelige ord: at han den dag, han holdt bryllup med Anna Strobel, efter vielsen, men heller ikke før, skulle overgive den forseglede skrivelse til Wolfgang Strobel. Men hvis denne, mod forventning, fremdeles skulle nægte sit samtykke til det unge pars forening, da havde han at overbringe skrivelsen til rådet. Og hvad der dog var endnu mærkeligere end dette var, at rådsherren selv en uges tid efter begravelsen søgte Hans og erklærede, at da han nu havde fået vished for, at hans Anna ikke kunne blive lykkelig uden ham, ville han ikke længere være dem imod. Dette rygtede snart i byen og gav atter folk meget at tænke på og meget at tale om. Men man satte det i forbindelse med, at Wolfgang Strobel samme aften, som klokkestøberen hængte sig, havde modtaget et brev fra denne, og det antoges almindeligt, at rådsherren, der var kendt som en meget gudsfrygtig mand, ikke havde ville nægte den døende denne sidste bøn, så meget mindre som Altdorfer, og han fra gammel tid af havde et uopgjort mellemværende. Allerede ved Sankt Hans tid holdt Hans og Anna bryllup. Lorenzkirken var pyntet, og i stolestederne trængtes matroner og jomfruer for at se rådsherrens datter stå brud. Orglet brusede, og Veit Altdorfers klokke ringede til højtiden. Klart og rent, som da dens første toner havde lydt. Det havde Hans æren for. Han havde nemlig ved nøjere undersøgelse fundet ud af, at den kun havde slået en ubetydelig revne, og ved at sæve en strimmel ud af den, så at sårenderne ikke længere kunne berøre hinanden under svingningerne, lykkedes det ham at give faderen sidste arbejde den rette klang tilbage. Rigt nok var han herved kommet til at save et af bogstaverne ud i den ædle velgører Wenzel Guldenmunds navn. Men det fik jo at være. Enhver kan dog endnu læse sig til, at det er ham klokken skylder sin rene sølvklang. Slut på
Klokkestøberen af Sofus Bauditz. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com. Min brevkasse. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Min brevkasse. Lydbog efter novelle af Karl Musmann. Fra Forfløjende Pile. Emil Flensborgs forlag, 1887. Trykt Nielsen og Lyditje. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com, 2007. Min fader, der var en praktisk mand, lod mig i sin tid gennemgå et kursus, hvor i jeg lærte, hvorledes man håndterer en kniv og en hammer. Men værktøjet er for længst forsvundet, og jeg aner ikke, i hvilke salonger de mesterværker, jeg dengang lavede, har fået deres plads. Det har forresten ærget mig netop i denne tid, da vi nærmer os udstillingen. Det ville sikkert have styrket mine eventuelle børns respekt for deres fader, om jeg havde kunnet erhverve mig en medalje for husflid. Mere end alle formeninger ville et diplom i en af mig fabrikeret ramme, ophængt i barneværelset, have ægget de små sagerighed efter at blive mig lig. Nu er det anderledes. Kun få kender derfor min færdighed, og jeg har ikke de senere år ville gå de små håndværkere i næring ved at udnytte den til fordel for mig selv eller andre. Men forleden kunne jeg ikke modstå fristelsen. I 2 år har postbudet forgæves forsøgt at trille min avis om håndtaget og at presse mine breve ind ad dørspalten, men hver morgen har jeg fundet brevene på måtten, og da spytklatter og støvlehæle næsten altid anbringer sig, hvor de ikke skulle være, har jeg i reglen fået mere ved modtagelsen, end afsenderen havde tænkt sig. Men jeg må indrømme, at jeg på den anden side som modvægt har fået mindre af min avis, end jeg kunne gøre fordring på. I det de, der velvilligt har optaget hittegåset på trappen, har beregnet sig de interessanteste avitessementer og nyheder i findeløn, inden de bragte mig den om middagen. Men da bladet i går ved afleveringen nærmest lignede en sig, anså jeg det for rigtigst at anskaffe mig en brevkasse. Da jeg imidlertid fik at vide, at en sådan ret kostede 3 kroner, når den skulle være så stor som jeg ønskede, gik det pludselig op for mig, at det med mine forkundskaber jo var den simpleste sag af verden, og slå et par cigarkasser fra hinanden, skære træet i tu, slå stykkerne sammen, lave en revne for oven, og en dør på midten med små hængsler og en lille lås. Jo mere jeg tænkte over det, desto tydeligere indså jeg, at det hele var så simpelt som fod i hose. Og med den interesse, jeg nærede for alt nyt, kastede jeg mig med begærlighed over udførelsen af tanken. Jeg gik hjem, smed trøjen og begyndte. En arbejder er sin løn værd, og da jeg formentlig stod i begreb med at tjene 3 kroner, lod jeg pigen hente et par bajere. Efter at have styrket mig på den ene, skred jeg til værket. Der var nu først materialet. Hvor skulle jeg få det fra? Jeg køber aldrig cigarer i kassevis, fordi det altid fremkalder et aldeles overstrømmende besøg hos mig af alle, jeg bor i pensionat med, men indskrænker mig til hver formiddag og eftermiddag at købe 3-25 øre. Men da mit bohave i alle retninger er komplet, fandt jeg snart på en udvej. Jeg hældte alle mine gamle slips, halsknapper, kotillonsordner og balkort, som jeg gemmer i 2 trækasser oven på klædeskabet, ud i sofaen og begyndte at slå æskerne i stykker. Jeg sled og rev som en gal, flåede mit tommeltot og flækkede et par negle. Men færdig blev jeg og kunne gå videre. Jeg målte, tegnede og fik min lommekniv frem for at skære de enkelte dele til. Jeg har aldrig vidst, at jeg havde så mange kræfter. De skulle have set æggen fare igennem træet, som om det var smørrebrød, helt ned til klædet på skrivebordet og ud på nødetræspladen. Det gik, som det var smurt. Endelig kunne jeg veltilfreds lukke min kniv sammen, der nu havde et blad mindre end før, og med den gode samvittighed, som arbejdet giver, nyde min anden bajer. Nu galt det om at få de enkelte dele sammen. Der var ikke blevet stifter nok til over sig kasserne. Men forlegenhed og opfindsomhedens moder, og uden betænkning rev jeg de små søm, hvorpå mine bekendte hænger ud af væggen. Endelig havde jeg et helt regiment liggende foran mig. Nogle var rigtig nok både vinde og skæve. Men bruges kunne de da. I mangel af en hammer greb jeg en af mine balsko ved snuden og begyndte at drive tingesterne ned, så de blev helt pukkelrykkede. Arbejdet afbrød sit øjeblik, da hælen røg af,
så at pløkkerne strittede ud som pikkene på et pindsvin. Men jeg er da heldigvis ikke etbenet, og greb straks den anden sko, og blev lykkelig færdig, uden videre uheld, når jeg undtager, at overlederet revnede. Hængsler. Hvor skulle jeg få hængsler fra? De eneste, jeg i øjeblikket huskede, at jeg havde i værelset, sad på en fotografiramme, men da jeg med stort besvær havde fået dem revet af, var de blevet så medtagende, at de hverken kunne lukkes op eller i. Jeg kylede dem ærgerligt ind under sengen, hvor de raslede mod noget hårdt, som straks gav mig en ny, brillant idé. På alle fire kravlede jeg hurtigt ind under sengen. Rigtigt, der stod den. Det var den toilettaske, som jeg fik af min tante til julen. Jeg havde egentlig aldrig haft nogen fornøjelse af den, og det var derfor ikke mere end rimeligt, at den måtte afgive sine hængsler til mit nye huskeråd. Og så fik jeg oven i købet uden videre anstrengelse også en lås. Til slut satte jeg et forsvarligt stykke læder, som jeg skar ud af en gammel rejsetaske under revnen for oven, for at ingen uvedkommende skulle kunne trænge ind til min korrespondances hemmeligheder, låsede den lille lem og hængte brevkassen på døren. Så gik jeg ud, stolt over mit værk. Da jeg kom hjem om aftenen, rystede jeg min glade lille ven for at høre, om han havde noget til mig. Jo, det raslede derinde. Hurtigt trak jeg nøglen op, stak den i låsen. Det var mig umuligt at få den drejet rundt. Først lirkede jeg, så tog jeg atter fat af al kraft, men lige meget hjalp det. Endelig tog jeg kassen med mig ind i stuen, prøvede på at få brevet ud gennem revnen. Men læderet sugede sig så fast som en igel. Jeg blev mere og mere ærgerlig. Hvad kunne det være? Det var naturligvis et brev fra min kæreste, og jeg havde ikke hørt fra hende i flere dage. Måske var hun syg, måske var hun død. Jeg sled og rev, til jeg udmattet af anstrengelse kylede kassen hen ad gulvet, og i raseri stampede på den med min støvlehæl. Det kølnede min hissighed, og da jeg atter var herre over mig selv, ville jeg igen se at lokke brevet ud med det gode, men opdagede til min sorg, at jeg havde sparket mesterværket i smadder. Ud af stumperne stak en konvolut. Med glæde blandet vemod greb jeg den, brækkede den og læste. Min herre, de husker vel, at jeg ikke i denne måned har modtaget afdrag på de lyse ternede, såvel som på den opvisede vinterfrakke. De tror vel ikke, at jeg vil holdes for nar. Vil de ikke komme til mig, skal jeg komme til dem. Med udmærket agtelse, Petersen skrædder. Da jeg aldrig har ejet nogen lyse ternede og holder en skrædder med et mindre borgerligt navn end Petersen, havde min anstrengelsesresultat ikke gjort anden nytte end at være skjult for en kontrubernals rykkerbrev. Ærgerligt gik jeg i seng og tænkte over, hvor meget den brevkasse havde kostet mig. Så faldt jeg i søvn. Den næste morgen gik jeg hen og købte mig en af de store til 3 kroner. Slut på min brevkasse. Morfinguden. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Morfinguden af Gustav Bauditz. Gyldendalske Boghandel, Nordisk Forlag, 1910. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal. Hospitalsvognen kom hurtigt, næsten lydløst kørende hen ad gaden. Inden i den lå en ung mand, bevidstløs. Om hovedet havde han en foreløbig forbinding, gennem hvilken blodet piblede frem. Armen den venstre var brækket, og ryggen havde fået en beskadigelse. For en halv time siden var han sorgløst vandret hen ad gaden, tænkende på alt andet end hospital, ulykker eller død. Men et stillads fra en bygning var på en ubegribelig måde styrtet sammen over ham, og havde i et nu forandret situationen på en så forfærdelig måde. Da han på hospitalet var blevet rigtig forbundet, havde fået is på hovedet, og lå i vandsengen, kom han til sig selv. Det viste sig, at der ingen fare var for hans liv, og hans slægtninge kom til stede, ind til ham. Men smerterne, hvor pinte de ham ikke. Det var næsten utroligt. De kom fra hovedet, syntes han, og så gik de ned gennem ryggen. Der standsede de, bed sig fast som 100 vampyrer, og for så rundt over alt i lægemet, for igen at stige til hovedet, hvor de lagde sig over øjnene, som ville de suge dem ud af hovedet på ham, alt imens de lammede tanken.
i hvert fald for alle andre indtryk end det ene, smerten. Han havde mest lyst til at skrige, skrige vildt og forfærdeligt op, og at forsøge at overdøve den indre stemme, der blev ved at hviske ham i øret. Mærker du? Nu i hovedet, nu i armen, nu i ryggen. Kan du mærke, at her er jeg? Smerten, pinen, lidelsen. Og jeg viger ikke. Jeg er snart her, snart der, alle vegne. Og smerterne gik i vilde ryg, i sugende drag. Den syge faldt hen i smerten. Han følte ved sig selv, nu kan det ikke blive værre end det er. Men så opfangede han et ord, der blev udtalt ved siden af ham. Lægen, der stod ved sengen, sagde, morfin. Svagt, uendelig svagt, mærkede han et lille stik i overarmen på den raske arm. Ganske svagt et til. Nu vidste han jo, smerterne måtte høre op. Hvor ofte havde han ikke hørt om, hvilken velsignelse morfinen var for mennesker, der led. Og han tænkte på de mange, der var blevet morfinister af den årsag. Han huskede også på en tante, han havde, der under en sygdom havde fået meget morfin, men som fortalte, at hun altid drømte så forfærdelige drømme derefter. Langsomt begyndte smerterne at vige. Der kom mere ro over patienten. Han syntes, det blev så let omkring ham. Så let, så let. Svævede han. Eller hejsede de ham i vejret. Han fik nok ingen onde drømme. Tværtimod. Alt var usåret godt. Han trak vejret frit igen. Morfin hjælper, råbte han. Men hvad var det? Hvad i alverden var det? Han lå jo i en stor sal. En mægtig oplyst sal. Et teater. Eller hvad det nu var. Hvor var væggen? Den grimme grågule væg lige over for sengen. Væggene var faldne fra hinanden. Og et stort teater stod i stedet. Mellem tåger og skyer. Og se, der trådte en mand frem. Men hvordan så han ikke ud? Han lignede en nisse. Med guldkrone på hovedet. Men skægget var en tåge. En fin blålig tåge, der svingede frem og tilbage, og øjnene, der plirrede skælmsk og venligt til ham, lyste som stenkul. Han kom ud fra teatret og gik hen imod den syge. Den ene hånd, en fin, smal, hvid hånd, med ringe på, hvor opaler spillede, rakte hen imod ham. Jeg er morfinguden. Nu kender du mig, halvt hviskede han med en hemmelighedsfuld mine. Men inden han havde talt ud, vidste patienten godt hans navn. Og morfinguden talte videre. Hvor vil du hen i nat, min ven? Spurgte han. Ud at rejse, men hvorhen? Du kan komme på jorden, hvor du vil, sig kun til. Jeg ved det jo godt. Du elsker at rejse. Ikke sandt? Det har været dit ønske i lange tider at komme bort. Til Egypten. Til Indien. Eller sejle ned ad de store floder i Sydamerika. Men sig blot til. Forestillingen kan begynde når som helst. Hør, mine spillemænd spiller allerede. Hør. Og en sægte musik, så fin, så yndefuld, så afstemt. Ja, sådan som man kunne tænke sig den himmelske musik, hørte den syge. Halvt mekanisk ville han rejse sig op. Men morfinguden bøjede ham lempeligt ned igen mod sengen. Læg bare stille, sagde han. Alt får du at se herfra. Og så blev der lyst inde på scenen. Musikken lød noget stærkere, og et stort fartøj så sejle afsted over vandene. Månen lyste, og sang lød fra dækket. Skibet gled afsted, indtil morgenen brød frem, og solen lyste over en bys hvide mure, der tonede frem i purpurskæret. Byen kom nærmere og nærmere, og den syge forstod, at dette måtte være Afrika, og det var Egypten, han i en strålende morgenstund landede ved. På rapvodede heste red de gennem sollyse gader. Ned ad Nilen sejlede de på grønlige bølger til de store pyramider og den hemmelighedsfulde Sphinx. Videre kom de gennem den høje portal ind i et stort palads. Ind i en pragtfuld hal med malede billeder på væggen. Midt i hallen var et bassin, hvorfra en mægtig stråle skød i vejret, og hvor store hvide fugle flagrede under det gyldne loft. Men under en baldakin lå kongedatteren, faraos skønne datter. Rundt omkring hende stod de slanke egypterinder, som spillede på store harper.
tungsindige var melodierne, som kom de fra de mørke kongegrave. Men dog var musikken så dragende, så lokkende, at han måtte lytte, og han syntes aldrig, man kunne blive ked af at høre egypterindernes tungsindige spil. Så rejste faraos datter sig halvt op, så på den unge mand med sine mandelformede øjne, smilede svagt og sørgmodigt. Men hun smilede dog med de purpurrøde læbers buer. Morfinguden bragte et bæger, holdt det under springet og gav det til kongedatteren. Den syge så hendes krusede læber mødes med det kolde metal. Han undrede sig over, at det ikke smeltede i hendes varme mund. Da hun havde drukket, rakte hun bægeret til den unge mand, og en bølge af ild gennemstrømmede hans sind, efter at han havde smagt på den gyldne vin. Aldrig havde han tænkt, at der gaves sådan en drik. Men egypterinderne spillede videre, og de store strenge lød stærkere og stærkere. De sorte slaver sang dertil, en underlig enstonig sang, og samtidig skiftede springets stråler i alle farver, i de farver, der brød sig i opalerne på morfingudens fingre, og kongedatterens øjne dvælede på den syge. Så forjættende, så dragende, men stadig med det samme dybe tungsind. Røgelsen bølgede frem, den stærke berusende røgelse. Alt blev så stort og mægtigt, så svimlende. Kraftigere og kraftigere sang de sorte slaver, og strengene på harperne klang som dommedagsbasuner. Den syge så hen til det sted, hvor morfinguden havde stået. Han ville bede ham om mere at drikke af det gyldne bæger med den underfulde vin. Men hvor var han henne? Jo, der borte i en sky. Han gik eller svævede bort, blev til en tåge, og hun, kongedatteren, svævede med. Men hun nikkede svagt, og han syntes læberne bevægede sig, formede sig til ord, til et svagt svagt, på gensyn. Og den regnbuefarvede stråle steg opad, mere og mere opad, indtil den slog mod loftet, og plaskene faldt tilbage, helt ud på flisegulvet, hvor den blev til millioner af blinkende ædelstene, der som strandens grus, under langlige bølgeslag, rullede helt op om den syge, så glansen skar ham i øjnene. Han faldt dybt ned. Ned i den store pyramides mørke gravkammer. Han sov hen mellem de ældgamle afsjælede mumier. Da han vågnede, skinnede solen. Den rigtige sol. Ind i værelset til ham. Musikken hørte han endnu spille. Snart stærkt, snart svagt. Egentlig var han vel ret vel tilpas. Blot noget døsig og træt, og troede, at han kunne falde i søvn igen til musikkens toner. Men i løbet af nogen tid, hvor længe kunne han ikke beregne, hørte spillet op. Døde langsomt hen i en klagende vibrerende tone, og søvnen forbarmede sig ikke mere over ham. Men derimod værkede hovedet igen. Rygsmerterne kom også, og snart lå han, ligesom den foregående dag med stive øjne, med ansigt fortrukket af pine, i en lidelse, i en pine, og ventede på, at den frygtelige lange dag skulle gå. Kun langsomt sne timerne sig hen, så langsomt, som de kunne gå for den, der pintes, og venter på det ene, at aftenen skal komme. Aftenen, der ville bringe ham det eneste, han nu ønskede sig, det eneste, han tænkte på. Morfingudens næste besøg. Og så endelig, endelig langt om længe kom aftenen. Smerterne havde været så forfærdelige ud på eftermiddagen, havde helt taget magten fra ham. Sygeplejersken måtte næsten med magt holde ham, for han ikke skulle springe op og rive forbindingerne af sig. Endelig kom der lægen og sagde det ord, der egentlig var det eneste, den syge opfattede rigtigt den hele dag. Morfin. Det lille stik i armen mærkede han. Svagt, men han mærkede det dog. Og så lå han og ventede. Ventede sikkert på vinden fra den foregående nat. På morfinguden. Men hvor blev han af? Ville han svigte ham i aften? Han kom jo ikke. Den syge lå i timevis, syntes han. Den grågule væg lige overfor blev ved at være der. Lige grågul og lige trist. Og smerterne tog ikke af. Men så med et. Pludselig knagede det i alle vægge. De faldt fra hinanden, som staverne i en tønde.
det hele ramlede og bragede. Og der, lige for, ganske som den foregående aften, stod jo hele teatret. Det var der, med proscenium, med scene. I skyer og damp stod det, og morfinguden stak sit hoved frem. Hvorfra kunne man ikke se, men han var der, med kronen på hovedet, med skægget, der bølgede ganske svagt, og med et venligt blik i øjet. Og han spurgte, hvor den syge ville hen, for han kunne komme, hvorhen han ville. Og så begyndte musikken, så fint, så afstemt, med fløjter og uboer, og en enkelt violin imellem. Tågerne stod endnu om teatret, kom og ved, og skjulte det helt af og til. Men så gik morfinguden, ligesom den foregående nat, helt hen til sengen, løftede den hvide smalle hånd, og tågerne forsvandt. Teatret stod tydeligt og klart for den syge. Vil du til Indien? Der, hvor den brune hindu danser, hvor blomsterne dufter og skinner i de sælsomste farver, spurgte han. Og den syge viskede ja. Og i det samme skød store blomster med de vidunderligste farver omkring overalt, rundt om sengen, op omkring teatret, bøjede sig og dannede en ramme om scenen, hvor der viste sig et landskab med store palmer, med slyngende lianer og ældgamle knudrede træstammer, hvor mosset groede tomme tygt. Blomsterne duftede samtidig så stærkt, som roser og violer, som konvaller og kaprifolier, alt på én gang, så den syge blev helt fortumlet deraf, og frem skred et pragtfuldt tog. Elefanterne vandrede afsted, række efter række, og hver havde på ryggen en lille pavillon, hvor halvt tilslørede horis viste sig imellem blødt foldede forhæng. Og den syge sad pludselig på ryggen af den største elefant. Gennem skove kom de. Skove, der var så tætte, så grønne og dybe. Skove, hvor spraglede fugle flagrede omkring. Hvor man hørte en tigers brøl, og hvor hjorte, så fine og lette, sprang over den rindende bæk, der slyngede sig under hængende blade. Hvor grønne firben glinsede mellem stenene, og frem drog toget, til musikkens lyd. Til forrest gik bronzebrune musikanter, der spillede på fløjter, og slog på bækkener og trommer. Og imellem dem gik unge kvinder, der sang deres moders sange. Sange om de duftende blomster, om de ranke høje palmer, om den dybe længsel, der kan brænde i den brune hindus bryst efter den elskede, hende han først kan favne, når han på den ene eller den anden måde har gjort sig fortjent til hende. Og videre gik det, hurtigere gik det. Ind i de store kølige sale kom de, og den syge var i templet, hvor hinduen lå, lå for blot at knæle for den ene, den Gud, der for ham betød alt. Og til sidst kom hun, han hele tiden tænkte på, hun der havde smilet til ham den foregående nat. Men nu var det ikke mere den sørmodige kongedatter, men derimod en strålende bajadere. Det var hende, og dog ikke hende. Hun dansede for ham, vuggende den nøgne overkrop, vuggende i takt til musikken, i yndefulde rytmer, og smilede til den syge. Musikken spillede skønnere og skønnere. Det var som gemte den de sælsomste blomsters duft, selve hinduens kærlighed, der ulmer under den bronzebrune lød. Og hun, Indiens solbeskinnede datter, brun og smidig, slank og nøgen. Hun bøjede sig over den syge, kyssede hans mund, og det var kys, der føltes som den første solstråle efter den lange regntid, og han drak den rus, der skænkedes ham fra hendes øjnes dybe bund. Men så dansede de andre hinduer, dansede imellem hinanden. Elefanterne stod som en mur omkring dem alle, fast og uigennemtrængelig, og muren rykkede langsomt nærmere. Nærmere og stadig nærmere. En af de største elefanter løftede snablen højt i vejret og lod sin mægtige røst høre. Det gjallede over sletten. Det gav genlyd over bjergene. Det lød som en torden i templets hal. Og de andre elefanter løftede også røsten. Det blev et hav af lydbølger. Luften sitrede i det. Og morfinguden fløj over himlen i en sky.
Tågerne kom, sænkede sig over alt om den syge. Han mærkede kun tåger, kolde, klamme tåger. Han var ved at kvæles. Han faldt ned i en afgrund af skyer og tåger. Nu dør jeg, tænkte han. Alt er forbi. Han gled ud i den nirvana. Den næste dag havde han det bedre. Smerterne havde fordelt sig. Feberen var svagere. Slægtninge så ind til ham, bragte ham blomster og frugter, sendte ham et venligt nik, gav ham et opmuntrende ord. Men hvad var det for blomster mod dem, han havde set og følt i Indiens store skove? Hvad var det for en frugt mod den vin, morfinguden havde givet ham? Og hvad var det for et smil og nik, han fik, sammenlignet med den ranke faraos datter, for ikke at tale om de kys, hun havde skænket ham, da hun dansede som den skønne bajadere, mens solens stråler blinkede på hendes nøgne bryst. Dagen gik. Smerterne var der stadig. Mere udholdelige, men de var der dog. De kom og gik, og han måtte mere end en gang knuge sygeplejerskens hånd for at holde pinen ud. Knuge den, så den arme pige næsten måtte bide sig i læben for ikke at skrige højt. Og igen, for tredje gang, blev gardinet rullet ned, da det begyndte at mørknes, og han mærkede morfinsprøjtens stik i armen. Denne aften vidste han, at morfinguden ikke ville svigte ham. Han var fast overbevist derom. Tålmodigt ventede han på ham, mens smerterne gradvist tog af. Og rigtig kom han også. Hovedet stak han op fra sengens fodende. Hans guldkrone lyste. Hans øjne spillede næsten som i feber. Hvorhen, hvorhen? Råbte han. Nu må vi afsted. Benytte tiden. Det er sidste aften. Vi må hele jorden rundt. Skal vi? Og så fløj de. Morfinguden og den syge. Og en vidunderlig rejse var det. De sejlede gennem luften. Hvorhen vidste den syge ikke. De sad på en sky, alle tre, for den unge kvinde var med, faraodatteren, bajaderen, i en og samme person. Hun sad ved siden af den syge, og hendes øjne var to stjerner, der lyste for dem undervejs. Og hvad så de? Ja, jorden, men den blev sommetider blot en stor kugle, der lå dybt under dem, og den syge måtte tænke, at der nåede de aldrig ned igen. Men videre svævede de. Stadig videre, og den unge pige var hele tiden med. Hun holdt sig fast ved den syge og så ham ind i øjet. Når de klamme skyer var isnende og våde, lagde hun sin kind til hans, sin varme, bløde kind, og den varmede hele legemet, fik hans hjerte til at banke for hende. Højere og højere steg de. Jorden blev mindre og mindre, og kun en bold til sidst. Og stadig hurtigere gik det. Som en lysende komet, til de efterlod en lang gylden stråle på himlen, som udgik fra morfingudens krone. Men pludselig, hvordan var ikke til at forstå? Var den syge inde i selve månen? Han lå der, spærret inde. Og månen for gennem luften, gennem alt, afsted. Og den klemte ham, fastere og fastere, så han knap kunne trække vejret. Han måtte sprænge månen, det følte han. Ellers ville han blive kvalt. Albuene støtte han imod, støtte af al sin kraft, men månen for videre med ham inde i sig. Han forsøgte den sidste kraftanstrengelse, stemte i med hænder og fødder, og til sidst lykkedes det endelig. Månen splindredes, faldt fra hinanden i hundrede stumper og stykker, og han selv dalede, mærkede han, og det blev så mørkt omkring ham. Men så følte han to bløde arme, der løftede ham opad, der tog ham ind, og han lå i favnen hos hende, der havde taget hans sind og sans. Hun bar ham afsted, gennem luften, gennem skyerne, og han hørte igen den dårende musik, de tusinde fløjter og violiner. Han hørte toner, der lød som de himmelske herskares sang. Han lukkede øjnene og følte sig, som var han et med skyen og med hende, der havde danset for ham under de duftende blomster, og som havde smilet til ham ved Nilens bred, hun der ejede al hans tanke. Han var salig i hendes favn, og han sov hen med hovedet i hendes skød, sov hen så let, så let. Men da han vågnede, lå han i sin seng på hospitalet.
Morfinguden så han glide ud gennem vinduet. Helbredelsen gik godt frem. Hovedet blev lægt. Armen kunne han igen bruge. Og ryggen blev bøjelig. Alle lykke ønskede ham med den hurtige helbredelse. Skulle det endelig være, måtte man sige, at han var sluppet heldigt. Heldigere i hvert fald, end de fleste andre. Og han takkede for al venlighed. Følte sig også taknemmelig og glad, når han var sammen med andre. Til sidst kom han på rekreationsrejse. Han vandrede i fremmede egne, var snart på det ene, snart på det andet hotel, og vennerne misundte ham, skrev til ham, at de gerne knækkede en arm eller to for at komme til syden og spise vindruer og appelsiner og se pigerne danse i tarantel. Men den unge mand, ja, hvad brød han så om syden, om vindruer og appelsiner, om selve den ægne tarantel? Ikke en døjt. Restløs tog han omkring. For fra sted til sted, men hvor han end var, havde han aldrig ro på sig. Hurtigere end han havde behøvet, kom han hjem igen, og folk troede først, at han var blevet forelsket på sin udlandsrejse. Men det varede ikke længe, så sagde de blot, at han var en særling, der ikke brød sig om mennesker. Og det gjorde han heller ikke. Han havde andre tanker, når han om aftenen forsøgte at slumre ind. Så hørte han af og til den underfulde musik fra fløjter og oboer og en enkel violin. Og ganske svagt troede han, at han kunne skimte et par lysende kvindeøjne. Men hun kom aldrig mere. Hverken Egyptens prinsesse, Indiens bajadere eller verdensrummets svindende datter. Og heller aldrig så han morfinguden, den rigtige morfingud, med den skinnende guldkrone og med opalringene stikkende hovedet frem for at vise ham teatret, hvor al jordens dejlighed blev fremført. Hvor i verden han var, han så det aldrig mere. På en nøgen stormhærget kyst ligger en lille by. En by uden træer, uden haver, blot med flyvesand. Og havet skyller ens tonigt mod kysten. Skyller en gang imellem et bud op om en anden by, en anden verden. Et bud, der melder om nød, død og fortvivlelse. Noget byens indbyggere er blevet fortrolig med fra barndommen. Og i den by bor og har alt for længe boet en læge. En mand, der er højt anset på hele egnen for sin kundskab, sin nidkærhed og sin store menneskeinteresse. Han er alles ven. Han er formand i de stedslige afholdsforeninger mod alkohol, tobak og alle andre piringsmidler. Han er leder af byens frisindede samfund. Han er idrætsklubbens bestyrer. Ret en mand, der blot søger uegennyttigt at virke for det bedste for alt, hvad der kan gavne hans medmennesker. Han er byens støtte, dens anker. Men så, for kort tid siden, kom en ven og besøgte ham og slog sig til sidst fast ned i byen. Det var en mand i sin bedste alder. En gammel studiekammerat af lægen. Den fremmede havde for nogle år siden rejst sig fra et sygeleje, der var fremkaldt ved et ulykkestilfælde. Et stillads var styrtet ned over ham. Men han var blevet helbredt på hospitalet, og under en rekreationsrejse til syden havde han helt genvundet sin sundhed. Nu slog de to venner sig sammen, for i fællesskab at arbejde videre på den velsignelsesrige virksomhed, lægen alt havde påbegyndt. Men allerede et par år efter, at lægen var kommet til den lille by, var der enkelte onde tunger. Fra de få, som det ikke var lykkedes lægen at få interesseret for sit arbejde, der hviskede så småt i krogene. Og da den fremmede havde slået sig ned i byen, blev der, dog kun med ringe resultat, fra et par enkelte steder ligefrem agiteret mod lægen og hans ven, og talt ret åbenlyst om, at alt nok ikke var helt som det skulle være med de to venners afholdenhed fra alle piringsmidler. Og hvis virkelig skumlere kunne have kigget gennem vægge, havde de også om aftenen kunne se lægen tælle dråber af i den lille sprøjte. Slut på Morfinguden af Christoffer Hunsdal. Lydbog.com Rotterne i Bastiljen. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org.
Rotterne i Bastiljen. Dansk oversættelse efter fransk tekst af ukendt oprindelse. Formentlig en autentisk historie. Trykt C.A. Reitzels forlag. 1877. Indlæst som lydbog af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com. 2006. En fransk mand, som længe sad fangen i det bekendte fængsel, Bastiljen i Paris, fortæller blandt andet følgende om sit ophold der. Længe havde jeg haft den plage, uophørligt at blive forstyrret af rotter, der kom for at søge tilflugt og føde i min halm. Under tiden løb de over mit ansigt, mens jeg sov, og flere gange forvoldte de mig temmelig mange smerter ved deres bid. Ude af stand til at befri mig fra deres nærværelse, og tvungen til at leve sammen med dem, fattede jeg den beslutning at gøre dem til mine venner. Snart værdede de mig at optage mig i deres selskab, og jeg havde dem at takke for den eneste glæde, som jeg har nydt i de 35 år, mit fangenskab varede. Jeg vil nu fortælle, hvorledes jeg nåede dette mål. Fængslerne i Bastiljen er ottekantede. Det, hvor i jeg befandt mig, havde et vindue i lidt over en alens afstand fra gulvet. Indadtil var det omtrent en alen bredt, men det formindskedes mere og mere, så at det ved den ydre kant af muren ikke var mere end omtrent 3 tommer bredt. Derigennem trængte den ubetydelige smule luft og dagslys ind, som man lod mig nyde. Vinduesfordybningerne tjente mig til både stol og bord, når jeg, træt af at ligge på halm, som ofte var nær ved at gå i forrådnelse, slæbte mig hen til dette skydehul for at indånde lidt frisk luft. Og for at lette tyngden af mine lænker, plejede jeg at støtte mig med albuerne mod stenranden. Da jeg en dag befandt mig i denne stilling, bemærkede jeg fra den anden ende af skydehullet en stor rotte. Jeg lokkede for den. Den betragtede mig uden at vise nogen skræk. Jeg kastede da forsigtigt et brød til den, og gjorde mig umage for ikke at skræmme den ved en alt for hæftig bevægelse. Den kom frem, tog brødkrummen, men trak sig længere bort for at æde den, og syntes derpå at vente på mere. Jeg kastede flere hen, og sted sig nærmere for hver gang, så længe jeg havde noget at give den. Rotten blev på sin side ikke ked af at tage derimod, og efter at den havde tilfredsstillet sin hunger, bar den alle de brødkrummer, den ej magtede at fortære til sit hul. Dagen derpå kom den igen, og jeg var også nu gavmild. Jeg føjede en dårligt kød til, som den syntes at finde endnu mere behag i end brød. Denne gang holdt den sig i min nærhed, noget som den ej havde gjort dagen forud. Tredje dag var den allerede tam nok til at æde af min hånd, hvad jeg bød den. Jeg ved ikke, hvor den havde sit hjem, men den syntes at ville forandre bolig for at nærme sig til mig. Den opdagede på begge sider af skydehullet et temmelig dybt hul. Den undersøgte dem begge to, og tog derpå sin bolig i det højre, da det formodentlig forekom den mest bekvemt. Femte dagen lå den der første gang natten over. Dagen derpå besøgte den mig meget tidligt, og jeg gav den frokost. Da den havde spist sig mæt, forlod den mig, og jeg så den først igen næste dag, da den kom som sædvanlig. Jeg opdagede nu, da den kom ud af sit hul, at den ikke var alene derinde. Jeg bemærkede hunden, som kun viste mig hovedet, og som syntes meget nysgerrig efter at se, hvad vi foretog os sammen. Jeg gjorde alt for at lokke denne til mig, kastede både brød og kød til den. Men den lod meget frygtsommere end handen, og kunne i førstningen ikke formås til så meget som at tage brødkrummerne. Men efterhånden vågede den sig frem midt imellem mig og sin bolig. Under tiden sloges hun med handen, og når hun havde været behendigst eller stærkest, flygtede hun til sit skjulested med hvad hun havde tilegnet sig. Handen tog da for at trøste sig sin tilflugt til mig, og forterede til straf det, som jeg havde givet den, så langt fra dens tilflugtssted, at hun ikke vågede at forstyrre ham, mens han ligesom gjorde sig umage for at trods og vise hende det. Den satte sig da som aberne på bagbenene, holdt med forpoterne kødet eller brødet, som den forterede med en stolt mine. Men en skøn dag gjorde hun et spring, og var ganske rigtig så heldig, med tænderne at få fat i den bid brød, han endnu holdt i munden. Ingen af dem slap, og begge gik på den måde ned i hullet, hvorhen hunden slæbte ham efter sig. Så snart man var kommet med min middagsmad, fløjtede jeg. Handen kom straks frem, men hunden nærmede sig som sædvanligt kun langsomt og forsigtigt. Til sidst besluttede den så dog at komme hen til mig, og vendede sig snart til at æde af min hånd. Nogen tid efter kom en tredje. Denne gjorde ikke så mange omstændigheder. Ved det andet besøg var den fuldkommen som hjemme,
og lod til at befinde sig så vel derved, at den ville lade sine kammerater dele mit venskab og min gunst. Dagen derefter fulgte den således af to andre. Disse medførte i løbet af ugen endnu fem, så at vort selskab i mindre end 14 dage bestod af mig og 10 store rotter. Jeg gav dem hver sit navn, og det varede ikke længe før, end de erindrede det, så at de kom, når jeg kaldte på dem. Det lykkedes mig at tæmme dem så meget, at de lod mig klø dem på halsen, og jeg nok syntes at finde fornøjelse deri. Men jeg fik aldrig lov at røre dem på ryggen. Under tiden morede jeg mig med at lade dem lege, og selv lege med dem. Jeg kastede for eksempel en varm bid til dem. De hungrigste eller misundeligste kastede sig over den, brændte sig, skreg og slap den til sidst, mens de mindre glupske først tog den, når den var afkølet, og løb med den hen i et hjørne, hvor de delte den mellem sig. Til andre tider hængte jeg brød eller kød op, for at lade den springe efter det. Der var iblandt dem en hundrotte, som udmærkede sig ved sin hurtighed. Jeg morede mig i særdeleshed ved at vende den til disse øvelser. Den var imidlertid så vist på sin overlegenhed, at den ikke forsøgte at kappes med de andre, når de i begyndelsen sprang frem. Den lagde sig kun ned i samme stilling som en hønsehund, der lurer på vildt. Den lod dem hoppe, som først løb frem, men i det øjeblik en af dem nåede biden, gjorde den på sin side et spring og snappede byttet ud af munden på dem. Ulykkelig var dens modstander, om dette ej lykkedes den, til den greb dem der i halsen, som den gennemborede sine tænder, der var spidser som syle. Smerten bragte stakkelen til at skrige, og den slap byttet, over hvilken hundrotten nu kastede sig, mens dens modstander flygtede til et eller andet skjulested for at gemme sig og sine sår. I mindre end et år bestod min rottefamilie af 26 medlemmer. Jeg var vist på, at ingen fremmed havde sneget sig ind, til de som søgte at få adgang blev slet modtagende. De måtte nødvendigvis slås med de første. Disse kampe var et ganske morsomt skuespil. Så snart begge kæmperne var kommet hinanden i sigte, syntes de ved første øjekast at måle hinandens kræfter, inden de styrtede imod hinanden. Den stærkere knugede af tænderne sammen, den svagere begyndte at skrige og trække sig tilbage, uden dog at vende ryggen til sin modstander, af frygt for, at denne skulle springe op på den og bide den. På den anden side angriber aldrig den stærkere sin modstander forfra, da den derved ville udsætte sig for at få sine øjne udrevet. Den list, den da bruger, er ganske morsom og veludtænkt. Den sætter hovedet mellem begge forpoterne og slår 1, 2, 3 gange kolbøtter, indtil den med ryggen har ramt angriberen. Den springer op på den, holder sig fast, og ofte slås de med yderst forbitrelse. Og med en andre rotter er nærværende ved en sådan lejlighed, forbliver de altid som tilskuere ved striden, til de synes at være ædelmodige nok til ikke at ville slås 2 mod 1. Således slutter fangens beretninger om rotterne i Bastillen. Ved eksamensbordet. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Ved eksamensbordet. Lydbog efter novelle af Carl Musmann fra Forfløjende pile. Emil Flensborgs forlag. Tryk Nielsen og Lyditje, 1887. Indlæst af Christoffer Hundsdal, lydbog.com, 2006. Historie var det sidste fag. Listene på tåspidserne færdedes de kjoleklædte eksaminanter på gangen foran klasseværelset. Der var spænding på de blege ansigter. Det var dem, som kastede de terning om hele deres livs lykke. Om en time havde de skudt skoledrengens ham af sig og var frie danske studenter. Tanken varmede deres hjerter, og de så fremtiden så lys, at de ikke kunne tænke sig en sky på dens horisont. Når blot dette var overstået. Hos ingen er fantasien mere levende end hos eksaminanter. Det spøger i deres hjerner med indgroede forudanelser, og de tager varsler af de ubetydeligste bagateller, der møder dem på deres vej. Også Åge Holm var i vild bevægelse, mens han vandrede op og ned af den lange gang, og tænkte på, hvor dumt det i grunden var, at han ikke tidligere havde bestilt noget. Af og til standsede han i en vindueskarm og læste som besat i en bog, men hver gang han forsøgte at sætte sig ind i noget, han ikke kendte, blev han dum
og kunne ingenting huske. Han begyndte atter sin vandring, mens det vedblev at summe for hans ører, som i feber. Hvis du nu kom op i den helvetiske frihedskrig. Hvis du nu kom op i den helvetiske frihedskrig. Og så opgav han straks at tænke, og begyndte mekanisk at repetere spørgsmålet i hovedet. Nu havde han igen et af sine anfald, og for syvende eller ottende gang begyndte han forfra. Omgivelserne svandt ud i tåge, og hans fantasi dannede en hel dekoration, hvori han bevægede sig. Det var, som sad både læreren og censoren foran ham. Han selv sad ved bordet og så deres forbavselse over hans dygtighed, og gentog til slutning med patos den sætning, som læreren, hvis yndlingshelt, Wilhelm Tell var, ofte brugte. Citat. Og når nogle yngre filologer i den senere tid har ville sætte sig op imod historiens kendsgerninger, og har ville reducere de store ophøjede karakterer til tankefostre og fantasiidealer, så gad jeg nok vide med hvad ret. Og hvad har de at sætte op imod den tradition, der nu i århundreder har vundet hævd, og til overflod kan bevises med historiske fakta? Citat slut. Han så læreren komplimentere ham. Han følte glæden over netop at være kommet op i denne oase i sin historiske videns ørken, da han pludselig blev revet ud af sine fantasier ved, at en trak ham i skødderne og sagde, Åge, du skal ind nu. Aldeles fortumlet gik han mod indgangen. Kammeraten, han mødte i døren, gjorde ikke noget synderligt oplivende indtryk. Det var en indelukket tung luft, der slog ham i møde, da han trådte ind i klasseværelset. Ved det grønne bord sad læreren. Uafbrudt tørrende sin pande med lomterklædet, gestikulerende og demonstrerende, mens han med livlige håndbevægelser syntes at ville trække svarene ud af eksaminanten. Den ene censor, der selv tidligere havde undervist i historie, sad stille, fortvivlet og tænkte på, hvordan hans elever altid havde kunnet deres ting, mens han vedblev mekanisk og strege med en blyant frem og tilbage på et stykke papir. Den fremmede censor, en ganske ung mand, skrabede utålmodigt med fødderne og betragtede det foran liggende ur. I en måned havde han nu dagligt hørt på så mange varierende opgivelser af årstal og begivenheder, at han selv snart var ved at rende sur i det. Endelig var eksaminationen færdig. Kammeraten rejste sig, og Åge Holm var den sidste, som skulle op. Han gik hen over gulvet og satte sig på den gennemvarmede læderstol. Da han først sad der, skød en ejendomlig galgenhumor op i ham. Nå, kan kandidaten fortælle mig noget om den hellenske frihedskrig? Som et lyn for det ham gennem hovedet. At han dog ikke havde tænkt på det spørgsmål. Det havde dog en så nærliggende lighed med det, der bestandigt havde spøgt ham i hovedet. Men han kendte ikke noget til det. Han vidste ikke et muk. Han sad lidt og stirrede forbløffet på læreren. Så tog han en rask beslutning, hævede stemmen og begyndte at fortælle med flydende tunge, som stod i skarp modsætning til den dorske træhed, der havde sneget sig ind over eksaminationen. Alle tre rettede sig, som når en gammel beriderhest, der søvnigt lunder for mælkevognen, pludselig hører et lystigt piskeknald. Det var den helvetiske frihedskrig, som han atter og atter havde gentaget for sig selv, han med ustandslig fart fortalte. Læreren blev helt forvirret over denne frækhed. Kandidaten måtte have hørt fejl. Han forsøgte en indvending. Det er ganske rigtigt, man. En ny forhånelse traf de friborgne schweizere, der ikke var vant til at bøje sig for en ene herskers magtbud. Jamen kæreste, sagde eksaminatoren. Videre gik talestrømmen. Gessler havde lavet rejse en lang stang med en hat på og forlangte af den vær. Men, prøvede eksaminatoren at stoppe ham. Læreren kom ikke til ord. Videre gik fortællingen strøm over stok og sten, om hatten, æblet, uværet på søen, mordet og Tells befrielse. Det var en let henkastet historie med livlig kolorit. Eksaminator blev efterhånden interesseret i sit yndlingsemne. Den fremmede censor sad distræt. Han havde næppe hørt efter, da spørgsmålet faldt, og rutinemæssigt, som hans sløvende virksomhed var, vagtes den kun af pauser. Han sad og betragtede viserne på sit ur. Blev det ved med samme fart, kunne han måske alligevel nå toget, uden at behøve at overnatte. Den anden censor hørte ikke så godt. Han troede, at han havde hørt hellenske for helvetiske, og nikkede hen for sig, som om det erindrede ham om, da han var lærer. Åge Holm var lige ved at aflevere slutningstiraden. Da så han, at læreren, hvis interesse for spørgsmålet, igen var blevet kvalt af pligtfølelsen,
for alvor belævede sig på at skride ind. Resolut forandrede han taktik og førte et velrettet flankeangreb mod lægerens kæphest, så at han straks opgav offensiven og trak sig tilbage i dækstillingen. I stedet for den med så meget kunst drejede slutningsfloskel fra programmet, skyndte Åge Holm sig at sige. Forresten havde nogle yngre historikere, måske med en vis ret, ville hævde, at Tell aldrig har eksisteret, og at han kun er en personifikation af hele den tapre helvetiske nation, iklædt savnets ideale klædebånd. Eksaminatoren udbrød. Nej, hvor kan de sige det, når jeg nu atter har prædiket for dem, at de ikke har noget på sig, og at det kun er blevet en modesag mellem kritiksyge historikere og sidde i deres sofa og stryge alt det ideale og ophøjet, fordi de ikke kunne forstå det. Den fremmede censor så op, og han var lidt rød i kinderne over denne salve, som overlægeren affyrede mod den moderne kritik, som denne censor selv øvede. Censoren sagde, det må jeg dog sige dem, at der i dette tilfælde virkelig ligger en del til grund for tvivlen om Tells eksistens. Eksaminator svarede hertil. Men så længe tvivlen kun er tvivl, så lad os holde os på det gamle. Der er der idealitet. Der er der skønhed, som kan varme ungdommen. Censor svarede. Ja, men ligheden i andre fortællinger fra andre lande, nye forskninger og kildeskrifter, har dog godt gjort, at der ikke er tale om noget historisk faktum. Hertil sagde eksaminator, vist så. Når man ikke mere kan finde nye historiske sandheder, så har man ikke andet at bestille, end at se at få alt gjort til løgn, som vi andre sølefæ nu hele vores liv har gået og troet var god latin. Det er unægteligt også en del af videnskaben, sagde den unge smilende, da han ved modstanderens hissighed følte sig overlegen i debatten, og de vil se, at alle yngre forskere... De yngre... Nej, jeg holder mig nu til de allerældste. Jeg er for dum til at forstå, at de, som er længst fra begivenhederne, er de mest pålidelige meddelere, sagde læreren. Åge Holm sad helt betuttet over den storm, han havde vagt, uden at nogen havde lagt mærke til ham. Da censorens øje traf ham, vinkede han med hånden og sagde, det er nok. Ja, vist så, sagde overlægeren, der vedblev at argumentere. Nå, gå nu, sagde den tunghøre knæven. Han længtes efter sin middagsmad og fandt det respektstridigt, at eksaminanten blev siddende og hørte på skænderiet. Endelig blev de færdige. De stridende gjorde hinanden gensidige indrømmelser og beholdt hver sin mening. Efter dette frugtbare enderesultat skred man til afvejning af kundskaberne på karakterens guldvægt. Da de kom til Åge Holm, ytrede overlægeren. Jeg sagde nu forresten den hellenske. Hvad gjorde de? Råbte den tunghøre, hvem intet irriterede mere, end at man beskyldte ham for at have hørt galt. Nej, ved de hvad, kollega? Jeg hørte tydeligt, at de sagde helvetiske. Hvad siger de, min herre? Ja, det må overlægeren vel have sagt. Hvor skulle eksaminanten ellers have fundet på at fortælle dig om? Dit argument var slående. Overlægeren tog sedlen, der lå foran ham på det store bord. Der stod ganske vist hellenske, men da han ikke ønskede, at de to andre skulle tro, at han var så optaget af sit yndlingstema, at han læste helvetiske, enten der stod det eller ej, puttede han hemmeligt sedlen i lommen og sagde lidt usikkert. Nej, det hele er i orden. Nå, gudskelov, lad os så få givet karakteren, at vi kan komme hjem og få noget i skruten. Hvad har de herre? De var alle enige. Overlægeren dyppede pinden og skrev i eksamensprotokollen. Åge Peder Holm. Historie. UG. Censorerne underskrev, og overlægeren gik hen imod døren. Da han tog i håndtaget, blev der død stille på den anden side, og da han åbnede, rettedes alle øjne så spændte imod ham. Karakteroplæsningen var færdig. Man spredtes i små grupper, diskuterede, kondolerede, gratulerede, men alle forbavsede eller ærgerlige over, at den til dagligt dårligste var den eneste, der havde fået UG. Han måtte have hængt svært i op imod eksamen. Mest forbavset var dog han selv. Og dog, da han gik hjem nu med den funklende studenterhue på hovedet, og først nu følte, hvor dejligt varmt og sommergrønt det var ude, og tænkte på sommerferien og faderens og moderens glæde, når han kom hjem som student med første karakter, så svandt pludselig hans frygt og beklemthed fra før sammen til intet. Han kunne ikke selv begribe. Jeg synes næsten, at der var noget uendeligt komisk i, at han havde gået og rystet i eksamensfeber, og han tænkte ved sig selv. Åh, det var nu heller ikke lutterhel. Jeg kunne dog en del historie. Slut på. Ved eksamensbordet er Karl Musmand.
Denne indlæsning af Christoffer Hunsdal. Lydbog.com